Det første punkt på dagsordenen er eneste behandling af beslutningsforslag nummer B60, betænkning og indstilling for udvalg til valgs prøvelse vedrørende Inger Støjberg. Der er ikke stillet ændringsforslag. Er der nogen, der ønsker at udtale sig? Hr. Jeppe Brug, Socialdemokratiet. Tak for det. Ansvarets åg som folketingspolitiker kan til tider være tungt. Vi træffer mange vigtige beslutninger, og vi må aldrig tage let på de beslutninger, vi træffer. I dag føles ansvarets åg ekstra tungt. Vi skal tage stilling til, om en af vores folketingskollegaer er værdig til at sidde her i Folketinget. Det skal vi, fordi vi har et grundlovsbestemt ansvar for at vurdere, om man er straffet for en handling, der i almindeligt omdømme gør et folketingsmedlem uværdigt til at være medlem af Folketinget, jævnfør grundlovens paragraf 30. Det ansvar må vi selvfølgelig tage på os. Jeg tror ikke, at der er nogen her i salen, der gik ind med politik med et ønske om at erklære en folketingskollega uværdig til sin plads i Folketinget. Og slet ikke en kollega, som igennem 20 år har været medlem af Folketinget, og en, der for mange af os i øvrigt er en vældig kollega. Men i en sag som den her, så er vi nødt til at læne os op, både af juren og af domstolen, og i det her tilfælde rigsretten, og nøgternt forholde os til den konkrete sag. Rigsrettens dom mod fru Inger Støjberg kunne ikke være meget mere klar. 25 ud af 26 af rigsrettens medlemmer, herunder 13 højesteretsdommere, har fundet fru Inger Støjberg skyldig i sagen. Dommen lyder på 60 dages ubetinget fængsel. Når man kigger i historien, er der ikke nogen klar præcedens for den beslutning, vi skal træffe. Men skele vi alligevel til de beslutninger, Folketinget historisk har truffet om folketingsmedlemmers værdighed, og når vi skal være tro mod ånden i grundlovens værdighedsbestemmelse, ja, så er konklusionen, eller så må konklusionen i sagen her være, at fru Inger Støjbergs dom ved rigsretten er uforenelig med det at være medlem af Folketinget. Det er en samlet socialdemokratisk folketingsgruppe enige om. Det er trist, at det skulle komme hertil. Nu gør vi vores grundlovsbestemte pligt. Vi tager stilling i sagen med den alvor og den seriøsitet, som det kræver, og med den fornødne respekt for hovedpersonen. Velvidende, at det er tungt for os alle, der skal træffe den her beslutning, men naturligvis mest alvorligt og tungt for fru Inger Støjberg at skulle bære konsekvensen af den her beslutning. Tak for ordet. Tak for det. Der er kort bemærkninger. Først er det Christian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Ja, tak, og tak for, at Socialdemokratiets ordfører tager ordet i den her sag. Det synes jeg er rigtig godt. Jeg skal bede hr. Jeppe Brugs om at bekræfte, at i den betænkning, som Socialdemokratiet også lagde stemmer til, som førte til rigsretten, der skrev Socialdemokratiet følgende, citat: Flertallet bemærker endvidere, at hensigten om at beskytte mindreårige piger fra overgreb i form af indkvartering med ældre mænd er prisværdig, og at adskillelsen af de berørte par politisk set var rigtig. Citat slut. Kan jeg bruges bekræfte, at det var indgangen til Socialdemokratiets indgangsbøn til rigsretten, og at det også på den baggrund virker selvfølgelig lidt ekstra mystisk, at man i dag vil stemme for, at fru Inger Støjberg ikke er værdig til at sidde i Folketinget? Ordfører? Jeg kan bekræfte, at vi har skrevet det, og vi mener det, når vi skriver det og lægger stemmer til det. Det, som jo hører med til den formulering, eller den antagelse, at fordi vi politisk set er enige, så skulle vi også være enige i, at man som minister kan overskride loven, velvidende, at man er blevet advaret mod, at det, man gør, er ulovligt. Og den sidste del af det holder selvfølgelig ikke. Det er jo ikke sådan, at hvis en minister var kommet til Folketinget og sagt, at jeg er sådan set helt enig i det, men det er ulovligt, at vi så som folketingsmedlemmer, jeg tror ikke for nogen partier, vil sige til ministeren, at du skal gøre det alligevel, velvidende, det er ulovligt. Hr. Christian Thulesen Dahl. Er hr. Jeppe Brugs også enig i, som hr. Alf, eller som Alf Ross, det er ikke hr. Alf Ross, jo har affattet, og som jo også har været anvendt i det interne arbejde her frem til i dag. Han er jo en af dem, man bruger til at vise, hvordan juraen skal fortolkes, og han skriver, citat, det er altså den begåede handling, der er afgørende, ikke straffens størrelse eller udståelse. Altså det er den begåede handling, der afgør, ikke straffens størrelse. Og når man ser på den begåede handling, er vi så ikke enige om, at Socialdemokratiet også i 2016, også jævnt for det, jeg citerede før op til rigsrettens indgang,
at Socialdemokratiets holdning var som følger fra hr. Dan Jørgensen på 25. januar 2016, som sagde følgende: barnebrud i Danmark. Jeg troede, det var løgn, da jeg hørte det. Det er selvsagt helt uacceptabelt, og det skal stoppes nu. Tak. Ordfører, værsgo. Men igen, det har aldrig været Socialdemokratiets holdning, at en minister, der bliver advaret om at gøre noget, der er ulovligt, skal gøre det, velvidende, det er ulovligt. Så er det fru Pia Kjærsgaard, Dansk Folkeparti. Tak for det. Jo, men jeg vil godt spørge om noget rent procedure. Altså, det kom lidt bag på mig i morges, da jeg kunne se i Jyllandsposten, at Socialdemokratiets gruppeformand, hr. Leif Lahn, sagde, at man ville ikke ophæve clearingsordningen. Det troede jeg faktisk lige indtil i morges, at det var en ordning, som vi havde også under rigsretssagen, at man ikke havde clearingsordningen under så alvorlig en sag, og hvor hver folketingsmedlem personligt må afgive sin stemme og kigge fru Inger Støjberg i øjnene og sige, det mener jeg, i stedet for, at man rent udsagt gemmer sig bag en clearingsordning. Jeg bare høre, hvordan det kan være, at Socialdemokratiet lige pludselig har taget den beslutning, at man stadigvæk er afhængig af clearingsordningen. Hvorfor? Den beslutning har Socialdemokratiet taget i lighed med alle andre partier her i Folketinget på nær Dansk Folkeparti, af hensyn til de omstændigheder, vi er i. Fru Pia Kjærsgaard? Overhovedet. Altså, der ophævede man også på vores foranledning clearingssystemet. Så må jeg altså bare anmode om, og det fremføres bare her, det er værdigt upassende, men over for formanden, at hver enkelt folketingsmedlem bliver listet op i Folketingets forhandlinger, sådan som man i hvert fald har procedurer for i de her sager. Tak. Ordfører? Ja, jeg tror altså, det er en diskussion, som bedst man har mellem gruppeformændene. Og som jeg forstår det, så er det jo en diskussion, man har haft på gruppeformandsniveau, og hvor man er blevet enige om alle partier på nær Dansk Folkeparti, at vi har indrettet afstemningen sådan her. Så er det fru Karina Adsbøl, Dansk Folkeparti. Tak for det. Socialdemokratiet mener, at fru Inger Støjberg gjorde det politisk rigtige. Dan Jørgensen var på daværende tidspunkt ude at sige, at der skulle ikke tages individuelle hensyn. De barnebrud, de skulle skilles ad. Og nu står man så her for Folketingets talerstol og vil dømme fru Inger Støjberg ude af Folketinget. Man vil simpelthen sige, at hun ikke er værdig til at være i Folketinget mere. Hvordan kan det være, når man politisk set er enig i, at det var den rigtige beslutning, at man så vil dømme Inger Støjberg ude af Folketingssalen? Ordfører? Vi er lidt tilbage til det svar, jeg også gav til hr. Tulsendal, at det jo ikke er noget unikt, at der er politikere og politikere på tværs af alle partier, der forfølger en sag og presser på og siger, at det her, det må vi da få gjort noget ved. Og der så kommer en minister og siger, at det er helt enig i. Jeg kan bare ikke, fordi det vil overskride rammerne af de konventioner, vi er en del af, eller den lovgivning, vi har vedtaget. Og så må man jo lave loven om. Og det er jo den normale praksis, vi har. Og det er der sådan set ikke noget unormalt i. Det, du ikke kan finde citater på, det er jo, at en socialdemokrat går ud og siger, ministeren har sagt, det er ulovligt, men vi mener, vi skal gøre det alligevel. Ukarina Asbøl? Nej, så man er simpelthen enig med fru Inger Støjberg, men alligevel så vil man dømme hende uværdig. Altså, det skurer jo lidt i ørerne i forhold til. Et er jo, at fru Inger Støjberg jo er stemt ind i Folketinget efterfølgende. Altså efterfølgende, at det her har været fremme i forhold til, at det var ulovligt. Efterfølgende har hun faktisk fået sit mandat til at sidde i Folketinget, og nu vil man så stemme hende ude af Folketinget. Mener ordføreren, at det er rimeligt? Ordfører? Jeg synes, det er stærkt beklageligt. Jeg synes, det er stærkt beklageligt. Altså, sagen er jo ikke ny. Det er jo rigtigt nok, som blev henvist til, den kom jo frem i 16 og 17. Og der er et langt forløb med masser af samråd, med en undersøgelse for ombudsmanden osv. Der var masser af anledninger til at klare den sag politisk set. Og havde man gjort det dengang, så ville jeg heller ikke tro, at vi havde stået her i dag. Det skete ikke, jo blandt andet fordi Dansk Folkeparti ikke ville være med til, at man i virkeligheden skulle komme til bunds i den sag dengang. Og så kender vi forløbet herfra. Så er det fru Pernille Vermund, Nye Borgerlige. Tak for det. Så må man jo lave loven om, sagde ordføreren for lidt siden til fru Karina Adsbøl. Så må man jo lave loven om. Vi er fuldstændig enige i Nye Borgerlige, at man naturligvis skal overholde loven, også som minister. Men det, der er på spil her, det er jo ikke bare, hvad er sagen i dag, det er også, hvad er vilkårene for Danmark fremover. Er Socialdemokratiet villige til at lave loven om? Så det, som man i betænkningen har udtrykt, nemlig at man er enig i, at de her par skal adskilles, det også kommer til at gælde, jævnfør dansk lov. Ordfører?
Jamen, vi er også inde og røre ved konventionerne. Og det her handler om sagens karakter. Det har vi jo vendt mange gange også her i salen. Det handler om retten til partshøring og så videre i forhold til det, der ligger. Nu har det jo flyttet sig væk fra i virkeligheden at handle om den sag, til også at handle om den dom, der har været i rigsretten. Og det er jo årsagen til, at vi overhovedet har den drøftelse, vi har i dag. Fru Pernille Vermund. I det konkrete tilfælde, ligesom i flere andre tilfælde, der er det jo en konvention, som beskytter potentielle forbrydere og ikke ofre. Altså en konvention, som gør det muligt for en voksen mand at leve med en mindreårig pige, fordi hensynet til hans ret til familieliv vejer tungere end hensynet til hendes ret til at blive fri for overgreb fra en voksen mand. Mener Socialdemokratiet virkelig, at konventionen til hver en tid skal stå over det, som vi i øvrigt betragter som danske værdier? Ordfører? Vi har brugt rigtig meget tid på den debat, og jeg anerkender, at vi kan være uenige. Det, vi behandler i dag, handler jo dybest set ikke om det. Det, vi behandler i dag, er en sag, som er opstået på baggrund af en minister, der til trods for at blive advaret med noget ulovligt, gør det alligevel, og der falder en dom i rigsretten. Og det er jo grunden til, at vi overhovedet skal tage stilling til det beslutningsforslag, der ligger nu, eller den betænkning, der ligger. Så er det her Peter Skorup, Dansk Folkeparti. Tak til ordføreren for at stille sig til rådighed, trods alt for, at vi kan få en debat, selvom jeg jo nok synes, at Socialdemokratiet er på helt gal kurs i den her sag. Men mit spørgsmål lyder til hr. Jeppe Bruus. Betyder Socialdemokratiets stemmeafgivning i dag altså for, at man vil ophæve den værdighed, som fru Inger Støjberg har som folketingsmedlem? Betyder det, at der fremover vil være tale om, at når en minister bryder ministeransvarlighedsloven, så bliver der ført en rigsretssag mod pågældende, og hvis vedkommende bliver dømt, så vil man ophæve værdigheden som folketingsmedlem? Ordfører? Nej, det betyder det ikke. Og hvis man nu på det tidspunkt, hvor Dansk Folkeparti var støtteparti, faktisk lidt ligesom hr. Lars Løkke Rasmussen også har været ude at sige, havde undersøgt sagen dengang, eller taget stilling til den, uddelt en næse, taget konsekvensen politisk set, så havde vi ikke stået her i dag. Det tror jeg, vi med retssikkerhed, vi kan sige. Og det synes jeg er noget af det, der er beklageligt, at vi er nået hertil. Ja, Peter Skov. Jamen, så er mit spørgsmål her, er der så lighed for loven? Altså, fru Inger Støjberg gør det rigtige efter Socialdemokratiets opfattelse. Sørg for, at de her barnebrude bliver skilt fra de voksne, ældre muslimske mænd. Hun gør det rigtige. Det er vi enige om. Så er spørgsmålet, hvis man i fremover ser ministre ud efter vedkommendes opfattelse gøre det rigtige, betyder det så virkelig ikke, at der er lighed for loven? At en Morten Bødskov, som er justitsminister på et tidspunkt, der giver nødløgn over for Folketinget, kan han bare blive siddende, hvis det måtte ske i fremtiden? Ordfører, værsgo. Jamen, vi er jo ikke enige, hr. Peter Skov. Hvis det er en enighed, du siger, vi har, det er, at en minister gerne må bryde loven efter at være advaret om, at det, man gør, er ulovligt, så er vi ikke enige. Så er det hr. Morten Messerschmidt, Dansk Folkeparti. Hr. Bruus betonede i sin tale den meget brede enighed, der er bag den indstilling, som han repræsenterer og taler for i dag. Han må derfor også have en forventning om, at den vil blive vedtaget, når vi på et tidspunkt skrider til afstemning. Så mangler vi en person i vores midte. Ifølge valgloven, der er der 175 medlemmer af Folketinget valgt i Danmark. Hvorfor har hr. Bruus med den vished for, at hans indstilling bliver vedtaget, så ikke også sikret, at vi kan godkende suppleanten i dag? Er det rigtigt forstået, at kongeriget vil have et parlament bestående af kun 178 medlemmer, indtil dette på et indtil videre udefineret tidspunkt måtte blive vedtaget? Og hvilke overvejelser i relation til både grundlov og valglov giver det hr. Bruus anledning til? Ordfører. Tak for det. Nu er hr. Messerschmidt jo jurist, ikke jeg. Men mig bekendt er det sådan, at der står op til, hvis der et tænkt eksempel var et bortfald af et folketingsmedlem hen over sommeren, så ville det jo være sådan, at man vil godkende et nyt supplant i den førstkommende samling. Så mig bekendt er det ikke en unik situation at stå i. Ordfører? Ja, der står op til i grundloven. Men i valgloven har man så valgt at fylde det rum ud. Det betyder, at det, som vi er bundet af, det er loven. Og den siger 175 i Danmark, 2 i Færøerne og 2 i Grønland. Og jeg bare bede hr. Bruus om at bekræfte, at det ikke på noget tidligere tidspunkt har været sådan i en mødeperiode, at Folketinget ikke har overholdt valgloven.
Og jeg vil også gerne i den forbindelse bede hr. Brugs om at bekræfte, at når vi er bragt i den situation, så sker det, fordi det flertal, som hr. Brugs repræsenterer, har været så ivrig efter at få Støjberg stemt ud af det her ting, at de ikke har tænkt tingene ordentligt igennem. Ordfører? Jeg kan i hvert fald afkræfte det sidste. Jeg synes sådan set, at vi har haft en lang og en grundig sagsbehandling i det her spørgsmål. I relation til det andet, så føler jeg mig helt betrygget i, at Folketingets præsidie tilrettelægger arbejde på en sådan måde, at det selvfølgelig også overholder både grundloven og valgloven. Jeg vil gerne sige, at vi lever selvfølgelig op til Folketingets forretningsorden. Hr. Hans Christian Skibby, Dansk Folkeparti. Ja, tak. Jamen, jeg tror egentlig, de fleste af dem, der følger med i den her debat, de også vil kunne ikke anerkende til, at der åbenbart er opstået et vakuum i dansk politik, hvor der tilsyneladende er stor forskel på de juridiske sandheder og så på de moralske og etiske og den logiske forklaring på, hvordan beslutninger de tages her i det folkevalgte parlament. Socialdemokraterne har jo været med til, blandt andet, at også via ordføreren jo har sagt, at ministeren Inger Støjberg gjorde det rigtige ved at adskille unge asylpar. Det var noget, der fremgik af Folketingets debat tilbage i februar måned i år, hvor man valgte fra et flertal side at stemme rigsretten igennem. Og der vil jeg gerne spørge ordføreren, er det ikke stadigvæk Socialdemokraternes oplevelse? Eller er der noget, der har gjort, at Socialdemokraterne nu har skiftet standpunkt til, at ministeren ikke gjorde det rigtige? Ordfører? Man kan selvfølgelig godt plukke bidder ud, men hvis man skal tage det fuldstændige billede, så vil du gå tilbage til 16 og 17 og finde de samråd og de spørgsmål, der var til den daværende minister på, om man overholdt loven efter de historier, der var fremme i medierne. Og det har aldrig været Socialdemokratiets synspunkt, at en minister bevidst skulle se stort på lovgivningen. Hr. Christian Skibby, værsgo. Ja, nu var ordføreren jo tilbage i 2016, men det, jeg spørger til, det er sådan set citater, der fremgik af protokollen her i Folketinget så sent som i februar måned i år, hvor at Socialdemokraterne i forbindelse med etableringen af rigsretten udtaler, at Inger Støjberg, ministeren, gjorde det rigtige ved at adskille de unge. Det synes jeg da, at ordføreren skal reflektere lidt over i forhold til den meget principielle og ufattelig beslutning, som et flertal nu vælger bevidstløst at gå endnu længere ud på planken med, set i forhold til at tage en dum og dårlig beslutning på baggrund af en anden dum og dårlig beslutning om at netop nedsætte en rigsret i en alt for lille sag i forhold til det, hvad en rigsret vitterligt burde kunne bære. Ordfører? Altså, der må være en reference til mine egne citater. Altså, jeg står fuldt ud på mål for det, vi også var med til at skrive i den daværende betænkning, nemlig at vi delte den politiske intention. Og så tror jeg, jeg har svaret på spørgsmålet nogle omgange efterhånden. Så er det fru Mette Hjermind Dencker, Dansk Folkeparti. Tak for det. Jeg tror faktisk, det er de færreste mennesker, der har turde tænke på, hvad det egentlig indebærer for de stakkels små piger at være gift med en pædofil mand. I de lande, der gifter de sig ikke med små piger, fordi de gerne vil tage sig af den søde lille pige. Det, som er pigernes hverdag, det er overgreb. Fysiske, psykiske, seksuelle overgreb. I det øjeblik, de kommer på dansk jord, og fru Inger Støjberg gør det eneste rigtige og skille det med. Der kan man godt sige som ordføreren, så må vi lave loven om. Men anerkender ordføreren ikke os, at det tager tid at lave loven om. Og i den tid, der ville fru Inger Støjberg have båret ansvaret for de forfærdelige overgreb på sin samvittighed. Ordfører? Både før og efter den periode, som den rigsretsdom handler om, der er en administration, som også handler om at adskille et par, særligt hvis der er tale om børn. Det, vi behandler i dag, er jo ikke det. Det, vi behandler i dag, det er, at der er faldet en dom i rigsretten. Der er faldet en ubetinget fængselsstraf, og derfor skal vi tage stilling til spørgsmål omkring værdighed. Og det er det, det er det den her afstemning kommer til at handle om. Mette Hjermind Dencker. Godt, da jeg ikke fik svar på mit spørgsmål, så er jeg jo nødt til at gentage det. Hvis det var, at fru Inger Støjberg i stedet havde sagt, okay, så må vi lave loven om, og så tager det den tid, det gør. Hvis ansvar havde det så været de overgreb, pigerne blev udsat for i mellemtiden? Hvis ansvar havde det været? Ordfører? Men hvis et folketing presser en minister, og ministeren kommer til folketinget og siger,
Jeg deler jeres intention. Jeg er politisk set enig, men jeg kan ikke, fordi vi er bundet af konventioner og lovgivning. Ja, så er det selvfølgelig Folketingets ansvar at tage det på sig og ikke presse ministeren til at foregå eller lave noget, der er ulovligt. Og det er jo sådan set det, den her sag også handler om. Hr. Alex Arntzen, Dansk Folkeparti. Ja, tak. Jeg bed mærke i en ting, som ordføreren sagde på et tidspunkt. Han sagde, hvis fru Inger Støjberg havde fået en næse, så var han sikker på, at der nok ikke havde været en rigsretssag efterfølgende. Kunne ordføreren forklare mig, hvordan det hænger sammen? Ordfører? Ja, det vil jeg gerne. Jeg brugte det som et eksempel. Jeg tror, hvis man på det tidspunkt havde håndteret sagen politisk set mellem den daværende regering og Dansk Folkeparti som støtteparti og oppositionen, og havde draget en konklusion, så tror jeg ikke, vi havde rejst kravet om en kommission, og vi havde heller ikke endt i en rigsretssag. Er det sansen? Virker det så ikke meget voldsomt, at man i dag stemmer et folketingsmedlem ud, når man kunne i situationen have nøjes med en næse? Det er en voldsom straf, at man ved hjælp af en næse kunne have påtalt over for ministeren, at det her var galt, til i dag, hvor man efter rigsretten har dømt en ubetinget fængselsstraf, oveni så også vælger at stemme folketingsmedlemmet ud. Er det ikke en voldsom straf? Ordfører, værsgo. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt og begrædeligt, at det er noget hertil, og beklageligt. Og jeg håber da, at der vil sidde politikere, som også var med dengang, og havde gjort alt, man kunne for, at man ikke kunne forfølge den her sag. Overveje, at man kunne håndtere den anderledes. Det har jeg erfaret, at hr. Lars Løkke Rasmussen har gjort. Så er det hr. René Christensen, Dansk Folkeparti. Tak for det. Uværdig i almindelig omdømme, det er jo den debat, vi har her om fru Inger Støjberg, er det. Den socialdemokratiske ordfører er citeret for at sige, at politisk set så gjorde fru Inger Støjberg det rigtige. Altså, moralsk gjorde fru Inger Støjberg det rigtige ved at adskille de her par. Og så lige lidt kan vi så forstå, at man så dømmer fru Inger Støjberg uværdig til at sidde i Folketinget. Hvordan kan ordføreren stå på Folketingets talerstol og sige, at politisk set så gjorde ministeren på det tidspunkt Inger Støjberg det rigtige, men i dag finder man det uværdigt? Selvom man stadigvæk, selv den dag i dag, står og siger, moralsk set var det det rigtige. Hvornår har man, eller hvornår er man uværdig i almindelig omdømme, når Socialdemokratiet har den holdning, Socialdemokratiet har? Ordfører? Ja, det er man blandt andet, når der falder en dom i en rigsretssag, hvor der har været 25 ud af 26 dommer, og ud af de 26 dommer er 13 af dem højesteretsdommer, der laver en relativt hård dom, som giver 60 dages ubetinget fængsel, ja, så mener vi, det er uforenligt med det at opretholde sit værv som folketingsmedlem. Hr. René Christensen? Jamen, nu er det faktisk ikke det, vi forholder os til. Den tror jeg, hele Folketinget er til efterretning. Nej, det vi forholder os til, det er, om man er uværdig i almindelig omdømme. Om man er det. Socialdemokratiet siger, at den handling, der er foregået i forhold til fru Inger Støjberg, den er værdig. Den bakker man op om. Og alligevel, så står man nu her i dag og siger, at fru Inger Støjberg er uværdig til at sidde i Folketinget. Fru Inger Støjberg har gjort det, som Socialdemokratiet flere gange har sagt, at det er rigtigt. Kan hun ikke se, at der er noget paradoxalt i, at man bakker noget op, hvorefter at man så siger, at det er uværdigt? Er Socialdemokratiet også uværdig? Hvorfor? Jamen, der ligger i det, at vi skulle bakke op om, at minister trods at blive advaret med det modsatte, bryder det ansvar, man har som minister. Og det bakker vi ikke op om. Så er det fru Lisbeth Bech-Nielsen, SF. Tak. Jeg føler bare lige anledningen til at stille ordføreren et spørgsmål, fordi at der har været den her by af spørgsmål, som jeg synes blander tingene ret meget sammen i forhold til barnebrud og i forhold til det at overholde loven. Er ordføreren ikke enig i, at man kan ikke være et lov- og ordenparti, når det passer en eller ens politik? Man kan ikke vælge at partshøre, når det passer en. Man kan ikke vælge at overholde forvaltningsloven, når det passer en. Man kan godt være uenig i internationale konventioner, men der er jo meget mere på spil her. Og derfor så synes jeg bare, når DF, som
gerne, når det passer en ind, vil være et lovordenparti, men altså ikke lige i den her sag, vil jeg høre den socialdemokratiske ordfører, om det ikke er det, der er sagens kerne. Der er ingen af os, der kan lide konceptet barnebrude. Men man kunne have valgt at partshøre ifølge lovgivningen, og så havde vi ikke stået her. Så er ordføreren enig i, at lov og orden og retssikkerhed, det må gælde uanset hvad? Ordfører? Jo, det er jeg sådan set enig i. Jeg tror også, det er det, jeg har forsøgt at sige et par gange, at selvom man deler en politisk intention, og selvom man kan være politisk enig, så ophører enigheden jo der, hvor man siger, jamen så kan man bryde lovgivningen, eller se stort på de konventioner. Så kan vi have en forskellig syn på, om man skal spille inden for rammerne af konventionerne og lovgivningen. Det mener vi jo så, man skal. Og det kan der så være andre, der mener, man ikke skal. Men det er jo derfor, vi står her. Så er det fru Liselotte Blix, Dansk Folkeparti. Jo, tak. I Dansk Folkeparti, der kærer vi os meget om grundloven. Og hvis vi ser i grundlovens paragraf 30 om valgbarhed til Folketinget, der står der, at man har valgret med mindre vedkommende straffet for en handling, der i almindeligt omdømme gør ham uværdig til at være medlem af Folketinget. Og det var det, min gode sidekammerat også nævnte. I almindeligt omdømme. Altså, vi har her en person, fru Inger Støjberg, der blev valgt efter den episode, vi her taler om, af flere tusind mennesker, flere stemmer end mange andre, der har stemt ind i det her Folketing. Almindeligt omdømme. Når vi ser, hvad befolkningen derude også mener i den her situation og i den her sag i dag, mener ordføreren så stadigvæk, at befolkningen mener det uværdigt, eller at man har et ualmindeligt dårligt omdømme? Ordfører? Jo, men i grundlovens paragraf 33, der står, at Folketinget afgør selv gyldigheden af sine medlemmers valg, samt spørgsmål om, hvorvidt et medlem har mistet sin valgbarhed. Det er altså ikke befolkningen eller det generelle omdømme. Det er også i Folketinget, der må påtage os den forpligtelse. Og det er jo så det, vi gør i dag. Liselotte Blix. Stadigvæk paragraf 30 i stykke 1 står der, at det er Folketinget, der bestemmer, om et dømt medlem også er uværdigt. Hvordan harmonerer det? Ordfører? Men det var det, jeg lige svarede. At det ikke er befolkningen, det er ikke en folketingsafstemning, det er ikke, altså, det er ikke et valg. Det er Folketinget her, og det er medlemmer, der er valgt af Folketinget, der skal afgøre det spørgsmål. Og det er jo sådan set det, vi er her for i dag. Så er det Jens Henrik Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Ja, tak for det. Ordføreren er meget tydelig i at sige, at hvis det flertal, der var tilbage i 16, havde givet en næse til fru Inger Støjberg, så havde det været okay. Og så forstår jeg ikke den diskussion, vi har i dag. Fordi handler det her om, at fru Inger Støjberg partout skal straffes så meget som muligt nu? Handler det ikke om værdighed? Og handler det ikke om, at hvis der var givet en næse dengang, havde fru Inger Støjberg så været værdig til at sidde i Folketinget i dag på baggrund af de handlinger, der foretoges? Altså, det er de samme handlinger. Nu har der bare været et forløb, hvor man har kortlagt nogle ting på en anden måde, men det er de samme handlinger. Så mener ordføreren, at fru Inger Støjberg er mindre værdig til at sidde i Folketinget i dag, end hun havde været, hvis hun havde fået en næse tilbage i 16? Ordføreren? Jeg mener, at hvis man tilbage i 16 havde uddelt en næse, eller ministeren var blevet gået, og vi ikke havde haft en rigsretssag, så havde vi ikke haft det her spørgsmål omkring værdighed i dag. Når vi har det i dag, så er det fordi, sagen har kørt hele vejen op til en rigsret, der har fældet en meget klar dom. Det er jo derfor, vi drøfter det i dag, og det er det, der er forskellen. Thulesen Dahl, værsgo. Så i virkeligheden handler den her debat overhovedet ikke om, hvad der er foregået. Men den handler om, at nu ligger der en dom, der siger, at det, der er foregået, er foregået. Det synes jeg, der er en meget mærkelig måde at håndtere det på, og en måde, hvor man kan sige, at der bliver meget, meget stor ulighed. Vi har minister siden i dag, der har løjet for Folketinget. Er man så mere værdig? Bare fordi man gik som minister og ikke fik en rigsretsdom. Ordfører? Men jeg er jo sådan set helt enig i det, der bliver listet op. Det handler ikke længere om den handling og hvad der foregik. Det handler om den dom, der er faldet. Og det, at der er faldet en dom med 60 dages ubetinget fængsel. Og det er derfor, vi har det spørgsmål, at vi er nødt til at tage stilling til, om det så i almindeligt omdømme er forenligt med det at være folketingsmedlem. Og det mener vi så ikke, det er. Herre Dennis Flytgaard, Dansk Folkeparti.
Det juridiske i det her spørgsmål, det er jo afklaret, så vi skal egentlig bare vurdere, om fru Inger Støjberg er værdig til at sidde her i Folketinget sammen med os andre, om hun, kan man sige, har det politiske kompas i orden, om moralen er, som den skal være. Samtidig har vi et bredt flertal i Folketinget, inklusiv ordførers eget parti, som har sagt, at fru Inger Støjberg gjorde det politiske rigtige. Moralen, den var rigtig i den beslutning, hun tog. Så mit spørgsmål er, om ordføreren ikke kan se det absurde i, at man på den ene side siger, at man har gjort det politiske rigtige, kompasset er i orden, men samtidig siger, så er man ikke værdig til at sidde politisk i Folketinget for de beslutninger, man har taget, som i øvrigt var bred opbakning til dengang. Kan man ikke selv se, at det virker en smule absurd? Hvorfor? Med al respekt, så tror jeg, jeg har svaret på det spørgsmål nu efterhånden en håndfuld gange. Sagen er flyttet væk fra, hvad der skete dengang, og handlingen, og det politiske i det, til at handle om den dom, der ligger. Og det er derfor, vi jo skal tage stilling til spørgsmål omkring værdighed. Dennis Flytgaard? Jeg stiller ikke spørgsmål til dommen. Den ligger fast. Det er hverken kan eller skal vi ændre i Folketinget. Det er ikke vores opgave. Nu skal vi vurdere værdigheden. Når der er et stort flertal i Folketinget siger, at man tog den politiske rigtige beslutning. Kompasset var sådan set i orden. Lovgivningen var der så ikke. Det har man fået en dom for. Fair nok. Men når vi i dag vurderer værdigheden, så virker det jo fuldstændig absurd, man kan sige, at det var politisk rigtigt. Kompasset var i orden. Moralen var, som den skulle være. Hvorfor kan man så ikke sidde sammen med os andre i Folketinget, når vi sådan set var enige dengang? Hvorfor? Men vi er jo tilbage til spørgsmålet om en minister, som bliver advaret om at gøre noget ulovligt, er det legitimt at fortsætte? Det er det, den dom også handler om i rigsretten, og det er derfor, vi står her i dag. Vi siger tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Vi vil søges på i dag. Og så går vi videre i ordførerrækken til hr. Carsten Lauritsen, Venstre. Tak, formand. Efter rigsrettens dom mod fru Inger Støjberg, afsagt sidste mandag den 13. december 2021, så står det klart, at der desværre, vil jeg sige, blev truffet en ulovlig beslutning, og det skete beklageligvis som følge af en ulovlig forvaltning. Rigsretten har dømt, at disse ulovlige handlinger skete som følge af forhenværende minister fru Inger Støjbergs beslutning, og det dermed også var og er hendes ansvar. Det er en dom, som 25 ud af 26 dommere i rigsretten er enige i. Et dommerpanel, hvor der indgår 13 højesteretsdommere, og rigsretten har på det grundlag idømt fru Inger Støjberg 60 dages ubetinget fængsel. Det er en alvorlig, det er også meget ærligt en hård dom, men det er også en meget klar dom. Og det er på baggrund af den her dom, at vi i mit parti Venstre har drøftet spørgsmål om valgbarhed i vores folketingsgruppe, og det er det, vi skal tage stilling til her i dag ved beslutningsforslaget. Det følger af grundloven, at Folketinget skal tage stilling. Den diskussion har vi lige haft. Vi tager den gerne igen, hvis nogen der ønsker det. Men det fremgår altså af grundloven. Det er sådan, det er. Grundlovens paragraf 30 lyder: valgbarhed til Folketinget er enhver, som har valgret til det, med mindre vedkommende straffet for en handling, der i almindelig omdømme gør ham uværdig til at være medlem af Folketinget. I respekt for grundloven har vi taget stilling, og i Venstre er det en enig folketingsgruppe, der er den opfattelse, at det er uforenligt med hvervet som folketingsmedlem at få fået en ubetinget fængselsdom. Det er jo også uforenligt at afsone, samtidig med, at man er folketingsmedlem. At fru Inger Støjberg taber sin valgbarhed som følge af en ubetinget fængselsstraf, det følger i øvrigt den praksis, der har været fulgt i tidligere lignende sager, med respekt for, at en rigsretssag som den her har vi ikke set. Det fremgår af notatet oversigt over afstemninger om tab af valgbarhed i tidligere sager fra den 14. december 2021 fra Folketingets lovsekretariat,
Har det foregået tilsvarende i tidligere sager, hvor folketingsmedlemmer er blevet idømt ubetinget fængsel? Der har Folketinget, med dog lidt varierende flertal, men typisk meget store flertal, bestemt, at vedkommende ikke var værdig til at sidde i Folketinget længere. Man har altså tabt sin valgbarhed. Det følger i øvrigt også af den lovgivning, som ikke bare et bredt flertal i Folketinget, men et enigt Folketing vedtog i 2018, at når kommunal- og regionsrådspolitikere blev idømt ubetinget fængselsstraf, så fortabes valgbarheden til kommunalbestyrelse og regionsråd. Afslutningsvis skal jeg nævne her fra talerstolen, at Venstres holdning er, at hvis fru Inger Støjberg efter, at hun har udstået sin straf, endt afsoning, stiller op til valg igen og opnår valg til Folketinget, så er det vores partis holdning, vores nuværende folketingsgruppes, at der ikke er noget til hinder for, at hun kan genindtræde i Folketinget. Og det skal være ordene herfra. Tak for det. Først er det hr. Kristian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Ja, tak. Nu har der jo været et stykke arbejde i Folketinget, der leder frem til den dag i dag. Og i forbindelse med det arbejde, der har man jo valgt at fremhæve den gamle jurist og retsfilosof Alf Ross, som en, der ligesom kan fortælle os lidt om, hvad er op og ned i forhold til grundloven og det her med værdighed. Og som jeg også sagde til den socialdemokratiske ordfører, så er det fremhævet derfra fra Alf Ross, og jeg citerer nu, det er altså den begåede handling, der er afgørende, ikke straffens størrelse eller udståelse. Er Venstres ordfører enig i det, at det er den begåede handling, der er afgørende, ikke straffens størrelse eller udståelse? Fordi det er jo lidt interessant, hvis det er den begåede handling, så har vi jo en hel del diskussion om, hvad det var, der lå til grund for den handling, og hvad det var, der var med til at gøre, at fru Inger Støjberg traf de beslutninger i 2016, som hun traf. Ordfører. Tak for spørgsmålet. Typisk er der jo en sammenhæng mellem handlingen og den straf, man får. Så man kan svare i begge retninger på det spørgsmål. Men typisk er der jo en sammenhæng, at hvis man idømmes ubetinget fængsel, i det her tilfælde 2 måneders ubetinget fængsel, så er det udtryk for, at dem, der har dømt, og det er jo rigsretten, vurderer, at den handling, man har foretaget sig, er ganske alvorligt. Så selvfølgelig, der er en pointe i det, Alf Ross skriver, men der er også normalt en sammenhæng mellem den straf, man får, og den handling, man har begået. Tusind dage. Jo, men alligevel, så står det jo klart, at hvis fru Inger Støjberg dengang havde fået en næse, så havde det været okay. Så kunne man egentlig slutte sagen der. Altså ligesom rigsretten jo skriver i sin egen afgørelse her på side 140, ikke? Når Folketinget har besluttet at rejse tiltale mod en minister for dennes embedsførelse, tilkommer det ikke rigsretten at afgøre, om en politisk reaktion ville have været tilstrækkelig. Afgørelsen her er alene Folketingets. Det er således ikke en betingelse for at finde en minister skyldig, at der er tale om en alvorlig lovovertrædelse. Det skriver rigsretten selv. Så er der ikke et eller andet misforhold her mellem, at man på den ene side synes, at en næse kunne have været tilstrækkelig, og så på den anden side nu erklærer fru Inger Støjberg uværdig til at sidde i Folketinget. Tak for det. Ordfører, værsgo. Tak for spørgsmålet. Det her Thulesen Dahls argumentation hviler på, at den viden, Folketinget har haft, har været konstant. Men det har den jo ikke. Vi er blevet klogere, og der er kommet nye ting frem i de samråd, der har været. Der er kommet nye ting frem i Instrukskommissionen. Jeg var overbevist om fru Inger Støjbergs uskyld, indtil Instrukskommissionen kom med sin beretning. Så havde de nogle juridiske vurderinger. Så har der så været en rigsret, hvor der er kommet yderligere ting frem, så man er kommet dybere og dybere ned i den her sag og fået et større og større vidensniveau. Og det er på baggrund af den oplysning, vi har nu, jeg tror ikke, man kan komme videre, at rigsretten har dømt, og jeg synes, vi skylder i Folketinget at respektere den dom og tage den til efterretning. Fru Pia Kjærsgaard, Dansk Folkeparti. Tak for det. Men jeg går bare lidt tilbage til valget, vi havde her sidste gang, hvor Socialdemokratiet jo lovede i forståelsespapiret, at der faktisk skulle rejses en rigsretssag mod fru Inger Støjberg. Altså, det er jo en politisk aftale. En klar politisk aftale, uanset hvad. Det må jeg sige, det er Venstre og Konservative og andre partier så også gået med på. Synes Venstre ikke, at det er lidt besynderligt, at man, når man sidder og laver regeringsgrundlag, altså sætter man det også ind i et forståelsespapir, at der skal rejses en rigsretssag. Det synes jeg faktisk ikke er sagligt.
Ordfører? Det mener jeg bestemt heller ikke, det er, men jeg vil også, nu det er det ikke min opgave som Venstres gruppeformand at forsvare regeringen, men det står ikke i det forståelsespapir. Så præmissen for spørgsmålet fra fru Pia Kjærsgaard er ikke rigtigt. Men hvis det var, ville det naturligvis være uacceptabelt. Fru Pia Kjærsgaard? Jamen, er hr. Lauritsen i tvivl om, at det var en aftale? Altså, det var en åben sag. Det var en helt åben sag. At når flertallet vendte, jamen, så skulle der være en rigsretssag. Hvorfor? Ja, det er jeg i tvivl om, men jeg synes, det her er en meget alvorlig sag, og jeg synes, niveauet af seriøsitet i spørgsmålet er ikke... Jeg synes ikke, det er særlig højt, det bliver jeg nødt til at sige, men fru Pia Kjærsgaard kan spørge ham, hvad hun har lyst til, jeg vil svare, og jeg kan bare sige, det er på ingen måde min opfattelse på noget som helst tidspunkt, at der har været nogen aftale om det, fru Pia Kjærsgaard antyder. Det tror jeg altså ikke på. Hr. Morten Messerschmidt, Dansk Folkeparti. Jeg noterer mig, at hr. Lauritsen henviste til de for kommunalbestyrelsesmedlemmer gældende regler. Men i samme åndedrag, så siger hr. Lauritsen, at så frem vælgerne måtte genvælge fru Støjberg, så er Venstre klar på at anerkende hendes værdighed. Det følger jo ikke de regler, som hr. Lauritsen nævner. For læser man den kommunale valglov, paragraf 4, stykke 3, så kan man kun være værdig til at sidde i by- og regionsrådet, hvis der er gået 3 år, efter man har udsonet en fængselsstraf. I det her tilfælde kan vi forvente et folketingsvalg i Danmark inden for 1,5 år. Så med den ene hånd, så væger man altså for sig ved nogle regler, der gælder for kommunalbestyrelsesmedlemmer. Men man har ikke rigtig fået læst dem igennem til så også at kunne føre argumentationen hele vejen. Så hvad er det egentlig, Venstre bygger sit argument på her? Er det reglerne for kommunalbestyrelsesmedlemmer, eller er det ikke? Ordfører? Ja, det er jo sådan, og det kan man jo godt. Det ville gøre sådan en sag her lettere, hvis vi havde objektive regler, så var det jo bare, som det var. Så skulle jeg ikke stå her, det gør jeg nu gerne, for jeg vil gerne forsvare, hvorfor mit parti mener det, vi gør. Men grundloven sætter nogle andre rammer for det. Og det kan godt være, at man skal kigge på, at der skal være mere objektivitet og mere sammenlignelighed. Men der er også forskel på at sidde i en kommunalbestyrelse og et regionsråd og sidde i Folketinget. Men der er den forskel, som hr. Morten Messerschmidt peger på. Jeg tror... Et samlet folketing skulle have givet det lovforslag i 2018, som alle var enige om, hvor der jo ikke er skrevet nogen som helst politiske bemærkninger i betænkningen, en lidt mere grundig behandling. Men den er vedtaget, og hvis man har et helt andet synspunkt i den her sag over for folketingsmedlemmer, end man har over for kommunale og regionsrådspolitikere, så tror jeg, at nogle af vælgerne derude vil sidde og spørge, hvad er man ikke lidt dobbeltmoralsk? Hr. Morten Messerschmidt. Jeg er glad for, at Venstres ordfører lidt af en omvej, men bekræftede det dobbeltmoralske i sin egen tale. Er det så et udtryk for, at man hurtigst muligt vil tage initiativ til at få ændret den her lov, sådan så det pseudo-argument, det har været både blandt presse og jo flere kollegaer, at der skulle være en eller anden parallelitet og en eller anden konsekvensparallelitet mellem den sag, vi behandler i dag, og det, der følger af den kommunale valglov, at den uklarhed, den i hvert fald bliver bragt til ophør? Ordfører? Jamen, det vil vi altid gerne drøfte, jeg tror, der nu er kommet større kendskab til de kommunale regler, og vi vil gerne være med til at se på, er det rigtigt, sådan som det ligger. Spørgsmålet om dobbeltmoral gik nu egentlig mere på dem, der mener, at hvis man har begået noget som helst i byrådet og i regionsrådet, i kommunalbestyrelser, så skal man smides ud helt automatisk. Men hvis man mener det rigtige og er valgt i Folketinget, og ydømmes en ret hård straf af en rigsret, så skal der intet ske. Det er egentlig dem, jeg mener, der har en opgave med at forklare for vælgerne, hvorfor at der er diskrepans mellem de to synspunkter og politiske værv. Her Hans Christian Skiby, Dansk Folkeparti. Ja, tak, hr. formand. Venstre er jo også et af de partier, som ved talrige lejligheder slår sig op på at være et lov- og ordensparti. Det er Dansk Folkeparti også, og der er måske også nogen, der selvfølgelig vil gøre sig bekosteligt morsomme over, at der så ikke er den samme form for lovdiskussion, som vi tager udgangspunkt i. Men jeg synes måske, jeg vil gøre ordførende opmærksom på, at der jo, altså, en ting er loven, noget andet er jo orden. Og orden, der kommer ordet ordentlighed jo også af.
Og jeg har for eksempel noteret mig, at ordførerens egen kollega, fru Karen Ellemann, har udtalt i forbindelse med Støjberg-sagen her, når man opholder sig i Danmark, gælder danske normer og regler, og det skal gøres meget klart over for asylansøgerne, eksempelvis. Det er bare et nævn. Men der nævner man normer og regler. Implicit, når man vælger også at nævne normer, så er det vel også fordi, at der vil altid kunne findes undtagelsestilfælde. Og nu har Venstre og ordførerens parti jo af urensagelige årsager valgt, at der skulle bruges Boforskanoner i forhold til en lille myg. Det var det, der skete engang med valget at nedsætte den her rigsrevision. Ja, tak. Ordfører, værsgo. Jamen, jeg tror ikke helt, jeg fik fat i spørgsmålet fra hr. Christian Skiby. Så jeg vil egentlig lade det gå over til andet spørgsmål. Hans Christian Skiby, værsgo. Jo, men altså spørgsmålet er egentlig ret konkret i forhold til, at lov går ikke alene. Lov går sammen med ordentlighed. I dag tager Venstre udgangspunkt 100% i lov og 0% i ordentlighed. Det synes jeg sådan set var ret klart i det, jeg nåede at fremsætte af mit spørgsmål til Venstres ordfører. Og der vil jeg gerne så spørge en gang til her. Er det virkelig Venstres politik, at man skal have 100% fokus på den ene af de to elementer, eller mener Venstre ikke, at tingene faktisk går hånd i hånd? Der skal også i Danmark være fokus på ordentlighed. Ordfører, værsgo. Ja, tak. Jamen, det vil jeg meget gerne svare på. Hr. Christian Skiby har jo ret så langt hen ad vejen, at der er forskel på, hvad ordentlighed er, og det definerer vi jo i samfundet, sociale normer og andet. Men vi bliver nødt til at have en overlægger for det, og det er det, vi vedtager ind i det her ting. Det er lovgivningen, der gælder. Og den er jo influeret af normer og værdier, men vi bliver nødt til at stå i en retsstat på det helt grundprincip, at den lovgivning, der er vedtaget, den gælder, og den skal man respektere. Ellers så får vi et noget andet samfund, end det Danmark er i øjeblikket. Tak for det. Her er Peter Skorp, Dansk Folkeparti. Tak til ordføreren for at stille sig til rådighed for, at vi kan stille nogle spørgsmål her. Og jeg kan godt tænke mig at spørge hr. Karsten Lauritsen, om hr. Karsten Lauritsen er enig med det, som hr. Jeppe Bruus sagde på vegne af Socialdemokratiet for lidt siden, at opskriften på at undgå en rigsretssag, det er at få en næse. Opskriften er efter hr. Jeppe Bruus opfattelse den, at man skal nærmest jage rundt som minister, hvis man mener, man har været på kant med ministeransvarligheden, for at få en næse, fordi så undgår man en rigsretssag. Er det rigtigt forstået efter hr. Karsten Lauritsens opfattelse, at det er sådan, det skal være? Eller hvordan tolker Venstre den her måde at argumentere på fra Socialdemokratiets side her i dag? Hvorfor? Jeg forsøgte også, tak for spørgsmålet, jeg forsøgte også at svare på det lidt tidligere. En del sager, og det er jo det system, vi har, det kan man nu vælge at lave om, men det er det system, vi har i Folketinget. Det er, at hvis minister har begået noget, minister ikke skal, har talt usandt over for Folketinget med vilje eller ikke med vilje, hvis der er sket noget i en forvaltning, det er der mange sager på, så er der en sanktion. Det er, hvis man er minister, det er, at man går af, har man typisk sagt. Det kan også være, at man får næse, man får kritik, at der er nogen, der har fået en masse næser ned i den her folketingssal, men der er sådan et rum for politisk at håndtere noget med de redskaber, man har til rådighed. Folketinget afhører jo ikke embedsmænd, det synes jeg heller ikke, vi skal. Det har en kommission mulighed for, og en rigsret opererer med et helt andet værktøjskasse. Så jeg er ikke sikker på, med det vi ved i dag, og med den retstilstand, som rigsretten har sat, at den her sag kunne have været håndteret med en næse. Det er jeg ikke sikker på. Men det er jo fuldstændig rigtigt, at mange sager kommer ikke videre, fordi de håndteres med en sanktion, om ministeren går af, regeringen går af, eller man får en næse. Hr. Peter Sko. Ja, altså man kan jo sige, at hr. Karsten Lauritsen burde jo nok vide det, fordi det var på det tidspunkt jo en Venstre-regering, hvor Venstre var en del af regeringen, der sad på posterne. Og vi andre burde jo også vide det, fordi vi var en del af oppositionen. Der var nok nogen, der støttede den pågældende regering på det tidspunkt. Og jeg må sige, jeg genfinder slet ikke det her billede. Altså, at man skulle kunne jagte rundt efter en næse som minister for at sikre sig selv mod en rigsretssag. Og nu er jeg egentlig tilbage ved det, der egentlig er spørgsmålet. Kan hr. Karsten Lauritsen ikke se en ulighed i lovgivningen og i måden at takte tingene på herinde, hvis det er sådan, vi kender et folketingsmedlem for uværdig for at have gjort det rigtige? Tak, hr. Peter Skov, så får vi et svar nu. Værsgo. Altså, dommen handler jo om, at det, der er gjort, ikke er lovligt. Og sådan må det være. At hvis man har gjort noget, der ikke er lovligt, og man bliver dømt,
og det er jo desværre sket for fru Inger Støjberg, så er der en straf. Og den straf er også, at man fortaber sin valgbarhed til Folketinget. Og det kunne godt være, at den her sag kunne være gået anderledes, men det er den jo ikke, og det er vi nødt til at forholde os til. Og jeg siger bare, for hvert skridt, der er taget, er der kommet nye oplysninger frem, og det bliver vi nødt til at forholde os til. I Venstre forholder vi os til Rigsrettens dom. Vi respekterer den, og vi tager den til efterretning. Så er det her Dennis Flydtkjær, Dansk Folkeparti. I det beslutningsforslag, som sendte fru Inger Støjberg i Rigsretten, man kan kalde det Folketingets anklageskrift, der var Venstre med til at sige, at fru Inger Støjberg gjorde det politisk set rigtigt, at hensigten den var prisværdig. Og hvis man gør det politisk rigtigt, og hensigten er prisværdig, altså man vil forstå, at de politiske kompasser er i orden, værdierne er, som de skal være, så forstår jeg virkelig ikke, hvordan Venstre så kan sige, at så er man ikke værdig til at sidde i det her Folketing. Altså hvis man gør det politiske rigtige, og det er prisværdigt, hensigten er god, hvad er det så, der gør, at man ikke kan være en del af os andre herinde, som kan sidde og lave lovgivning? Hvorfor? Det er jo fordi Rigsretten er dømt, at man har truffet en ulovlig beslutning. Og jeg har det sådan, at man skal forfølge, hvad man tror på. Det skal man virkelig. Men man bliver til at overholde loven. Så hører alting op. Så altså, man må ikke forfølge sin politiske dagsorden på ulovlig vis. Så enkelt kan det vel siges. Det er vores holdning i Venstre. Det er retsstaten. Det er en ret grundlæggende dansk værdi. Og den tror jeg, det er vigtigt, vi står ved. Jeg vil da ønske, som ministerkollega til fru Inger Støjberg, at jeg på ministermøder og de rum, hvor der er truffet beslutninger i den her sag, havde stillet flere spørgsmål om det lovlige og hvordan vi havde administreret. Det vil jeg da ønske. Det har jeg da et medansvar for ikke sket. Og det tager vi selvfølgelig på os. Og det kan være, hvad kan man sige, det tror man skal iagttage, både for den nuværende og for kommende regeringer, at det har man en kollektivt forpligtelse til at sikre sig, at den politiske sag, man forfølger, naturligvis sker inden for en lovlig ramme. Det er en slutkage. Men vi diskuterer jo ikke dommen. Dommen står fast. Den er, som det er. Og jeg er ret sikker på, at Inger Støjberg kommer til at tage den straf, hun har fået. Det, vi vurderer her, er jo, om man så er værdig til at blive siddende i Folketinget. Det er to forskellige ting. Det er jo ikke op eller ned med straffen. Straffen er der. Og når man fra venstre side siger, at man politisk set er enig i, at den beslutning, vi taget, der var rigtig. Hensigten var god. Underforstået. Det moralske kompas er stadigvæk intakt. Så forstår jeg ikke, hvorfor man så ikke kan fortsætte, efter man har taget sin dom med at sidde i Folketinget. Ordfører? Ja, det har jeg jo redegjort for i min ordførertale, og det er jo fordi, der er noget præcedens i Folketinget for det, og jeg har også henvist til lovforslaget i 2018, og jeg tror faktisk, det var Dansk Folkeparti's stafførende ordfører, Dansk Folkeparti stemte for forslaget, der sagde, at det kun var ret og rimeligt, hvis man fik en ubetinget fængselsstraf, og man så røg ud af regionsråd og byrådsråd. Ret og rimeligt var ordene. Hvorfor Dansk Folkeparti indtager et andet synspunkt i den her sag, det er man jo velkommen til, og det må I selv forsvare. Jeg kan ikke forsvare det her fra Folketingets talerstol. Fru Karina Adsbøl, Dansk Folkeparti. Jeg synes egentlig, det er lidt usammenligneligt, fordi meget bekendt kan kommunalpolitikere og regionspolitikere jo ikke sætte deres kollegaer for en rigsret. Så altså, jeg synes, i forhold til at bringe argumentet, det, så holder det ikke helt. Jeg har jo undret mig meget over Venstre i hele den her debat, og derfor vil jeg så spørge, også at følge op på det, som hr. Dennis Flydtkjær siger, fordi dommen, den står jo fast. Det, vi diskuterer i dag, det er i forhold til værdigheden. Skal jeg så fremadrettet forstå, at ordføreren er enig i, så, at der hver gang, der falder en næse, så skal der rejse spørgsmål om værdighed, også i forhold til at sidde i Folketinget. Fordi hvis man hørte hr. Jeppe Brugs tale, så var det jo sådan, at hvis bare man havde givet en næse, ja, så var den prut nær slået, ikke? Altså, hvis man skal forstå det på den måde, helt ærligt, i forhold til det her, det kunne jeg godt tænke mig at høre Carsten Lauritsen om, i forhold til, skal man så bare fremadrettet give en næse, så kan man slippe for en rigsretssag, eller hvad? Vi kommer måske til at diskutere det i forhold til fru Mette Frederiksen, statsministeren, i forhold til den minkkommission, der kører. Altså, kan hun nøjes med en næse, hr. Carsten Lauritsen? Ordfører. Tak for spørgsmålet. Jeg kan sige, at vi følger den praksis, der har været i Folketinget, og den har i de sager, der har været, at hvis man får en ubetinget fængselsstraf, så fortaber man sin valgbarhed, og så kan man ikke længere være medlem af Folketinget. Det synspunkt og den praksis står vi på i Venstre, og den vil vi også stå på fremadrettet.
Karina Adsbøl, værsgo. Nu er det gudskelov ikke hverdagskost, vi står herinde og diskuterer sådan nogle her ting. Men i forhold til værdigheden, det er jo det, vi diskuterer nu. Og der har man bare et helt folketing, der siger, at det moralske, det var rigtigt, vi skulle skille asylparne ad. Men så har vi så også et folketing, der mener, at menneskerettighedskonventioner så over dansk lovgivning i forhold til det her. Mener Carsten Lauritsen ikke også, at dansk lovgivning skal stå over menneskerettighedskonventionerne? Det er vel ikke sådan, at vi i det danske folketing mener, at barnebrude på asylcentrene er i orden? Ordfører? Jeg mener, at vi skal overholde lovgivningen. Og vi, når man ikke overholder lovgivningen, så har vi jo den dømmende magt til at afgøre det. Og i de her politiske sager, der er den dømmende magt, så er den rigsret, med i det her tilfælde har været 13, der kan jo så være 15 højesteretsdommer, og de har dømt, og de har dømt, desværre, for det, og det mener jeg, en hård dom på 60 dages ubetinget fængsel. Og så kan det ikke være anderledes, end man fortaber sin valgbarhed. Fru Mette Hjermind Dencker, Dansk Folkeparti. Jeg tror, at uanset hvad, at alle herinde synes, at det er rigtig ubehageligt, det vi skal tage stilling til her i dag. Det at sidde og sige, at den af os, der er ren, kaster den første sten, og blandt de rene, der har vi jo både folk, der er dømt for ulovlig indtrængen, og vi har en minister, som har løjet for Folketinget, og det er et sammensurium af mange gode godt folk her. Og det var jo netop derfor, at vi i 2018 vedtog, at vores by- og regionsrådsmedlemmer, de skal ikke udsættes for det her. De skal ikke udsættes for at sidde og tage stilling til og dømme deres kolleger, som allerede en gang er dømt. Derfor vedtog vi det her, for at beskytte dem og sige, det er os, der tager aben, så I ikke skal tage stilling til det. Og derfor mener jeg også, at det ordføreren kommer med er helt usammenligneligt. Fordi anerkender ordføreren ikke, at det her, det er jo noget, vi ikke kan undgå. Vi har ikke de samme forudsætninger, at vi bare kan se naboen videre et andet sted. Og som fru Karina Adsbøl siger, så kan de jo omvendt heller ikke sende deres kolleger i en rigsret. Tak for det. Ordfører, værsgo. Ja, så er vi det enige i, at der er en masse udfordringer ved det system, man har, og den måde, vi gør det på. Det anerkender jeg til fulde. Men det er grundloven, der sætter rammen omkring det, og så har vi forsøgt politisk mange folketing før os at lave en praksis, som man følger, hvor man behandler sager i overensstemmelse med den praksis, der så er. Og det gør vi også i den her sag. Og jeg vil da gerne være med til at diskutere det. Jeg er sikker på, at en parti også vil, kan vi lave et andet system. Men det vil nok kræve en grundlovsændring. Og hvis der er gode forslag og konstruktive drøftelser for det fra Dansk Folkeparti, deltager vi hjertens gerne i dem i Venstre. Men når vi står her i dag og skal træffe den svære beslutning, vi skal, så er det respekt for den grundlov, vi har. Og Venstres holdning er, som sagt, at man kan ikke sidde i Folketinget samtidig med, at man ikke dømmer den ubetingede fængselsstraf. Jamen, Dencker. Jamen, det jeg spørger ind til her, det er, mener ordføreren, at det her, det er sammenligneligt med by- og regionsrådsmedlemmerne, når det jo netop handlede om, at vi skulle fratage dem og sidde i den situation, som vi sidder i nu. Ordfører? For at være helt ærlig, så tror jeg, jeg vil tænke lidt over de spørgsmål. Jeg kan sige, at vi har to forskellige systemer. Vi har valgt et objektivt system for by- og regionsråd, med en meget, meget lav barre. Hvis man kører tre gange i en fartfælde, så mister man sit kørekort, så ryger man ud. I Folketinget har vi et andet system, hvor praksis er ubetinget fængsel, og det kan da godt, at vi skal lave det om. Det er jeg åben over for. Men jeg tror ikke, vi får aftalt det her i dag, hvor det, vi drøfter, altså er noget andet. Fru Pernille Vermund, Nye Borgerlige. Ville ordføreren og ordførerens parti hold hånden under en minister, som accepterede barnebrude på dansk jord? Hvorfor? Altså, mit parti ønsker ikke at holde hånden over nogen, som bryder loven. Fru Pernille Vermund? Hvis jeg skal forstå det derhen, at Venstre forhåbentlig ikke ville holde hånden under en minister, der accepterer barnebrude på dansk jord, så er det afgørende spørgsmål jo, om ordføreren og ordførerens parti er villige til at ændre lovgivningen, når vi nu ved, at vi har en lovgivning, som accepterer barnebrude på dansk jord. Ordfører?
Jeg kan sige, at det, vi drøfter i dag, er jo dommen. Og dommen om end af det, der den politiske diskussion har været adskillelse af mindreårige asylansøgere, barnebrud, om man vil, så er dommen jo meget klar, at den måde, man har nået sit politiske mål på, har været med ikke lovlige midler, med ulovlige beslutninger. Og det placeres der et ansvar for. Og den dom på 60 dage fører til, at vi skal tage stilling til valgbarhed. Og skal stilling til, kan man sidde i Folketinget og være dømt 60 dages fængsel, og samtidig udøve sit værv som folketingsmedlem. Og der siger vi i Venstre, at det mener vi ikke. Men respekterer også dem, der mener noget andet. Mette Thiesen, Nye Borgerlige, værsgo. Jeg vil egentlig bare følge lidt op på det spørgsmål, som ordføreren ikke rigtig svarede på. Vil ordføreren og ordførerens parti ændre loven, sådan som man sikrer, at der ikke er barnebrud i Danmark? Også, og det er faktisk den rigtig vigtige del, også hvis det kommer til at stride imod de konventioner, som ordførerens parti jo desværre holder op som hellige skrifter. Ordfører. Tak for spørgsmålet. Jeg tager gerne den politiske drøftelse, og hvis Nye Borgerlige ønsker at fremsætte beslutningsforslag og komme en forespørgselsdebat, så gør endelig det. Det vi drøfter i dag, og det vil jeg altså indholde mig til, det er betænkning og indstillet for udvalgelse for valgsprøvelse af vedrørende fru Inger Støjberg og spørgsmålet om tabt valgbarhed. Ordføreren svarer bare stadigvæk ikke på spørgsmålet. Fordi det her, det handler jo om, vil ordføreren og ordførerens parti holde hånden under en minister, som havde tilladt de her små piger med de her ældre mænd? Vil ordførerens parti det? Eller vil ordførerens parti være med til at ændre loven, sådan som man netop sikrer, at det her ikke sker? Også hvis det kommer til at stride mod nogle af de konventioner. Jeg kan sige så meget, at vi vil, inden for hvad der er lovligt, og det mener jeg bestemt også har været den tidligere regerings holdning, gøre hvad man kan for at forhindre, for at adskille mindreårige asylansøgere, hvis der er behov for det. Men det må ikke være på retsstaten, vi kaster ud med badevandet. Det bliver nødt til at foregå på lovlig vis. Kan man ændre lovgivning? Det er meget muligt. Den drøftelse tager jeg meget gerne. Jeg vil anbefale Nye Borgerlige at komme med et beslutningsforslag eller komme med en forespørgselsdebat, så deltager vi meget gerne i det i Venstre. Hr. René Christensen, Dansk Folkeparti. Jamen, tak for det. Det er jo faktisk nu, det begynder at blive interessant, fordi ordføreren står jo og siger, at man sådan set var enig i det, der blev foretaget. Men man vil ikke gøre det igen, for det viser sig jo at være ulovligt. De spørgsmål, der bliver stillet fra Nye Borgerlige, er jo fuldstændig relevante, fordi hvis vi nu står i sådan en situation til næste år eller eventuelt om 2 år, så kan man så høre her, at så vil Venstre ikke gøre det en gang til. Så vil Venstre ikke gå ud og skille børn fra voksne, som eventuelt lever i et tvangsægteskab. Det er jo det, ordføreren siger. For det er der jo faldet en dom for. Det vil være ulovligt. Så er det jo sådan set fair nok at spørge om, vil Venstre så lave loven om? Også selvom, at det selvfølgelig kommer i konflikt med menneskerettighederne. For det er jo det, fru Inger Støjberg, hun er blevet dømt for. Ordfører. Jeg forstår godt Dansk Folkeparti og Dansk Folkepartis ønske om at gøre den her politiske debat til noget andet, end det handler om. Men jeg er ked af at måtte meddele, at det vi drøfter i dag, det er den dom, der er kommet fra Rigsretten. Som Dansk Folkeparti siger, den tager de også til efterretning. Det er den dom, vi drøfter konsekvenserne af den. Skal den konsekvens være, som følger dommen på 2 måneders ubetinget fængsel, at fru Inger Støjberg taber sin valgbarhed til Folketinget? Det ser vi forskelligt på. Respekt for det. Vi følger i Venstre den praksis, der har været med de argumenter, jeg har fremført. Jeg deltager meget gerne i den anden diskussion en anden dag på den nye borgerlige eller Dansk Folkepartis foranledning. Men det er ikke det, der er til debat i dag. Hr. René Christensen. Det er netop det, der er til debat i dag. Vi skal netop vurdere, om Inger Støjberg har et almindeligt omdømme, som gør hende værdig eller uværdig. Venstre mener, at fru Inger Støjberg er uværdig, fordi Inger Støjberg gjorde det som venstreminister, som man står på talerstolen i dag og siger, at det er rigtigt. Jeg kan også samtidig forstå, at Venstre siger, at det vil man aldrig tillade igen, for nu er det jo dømt ulovligt. Altså kan man forstå, at Venstre mener ikke, at man skal skille unge børn fra voksne mænd. Det er jo det, det handler om i dag. Fordi det, Inger Støjberg gjorde, som Venstre er enige i, er ikke længere værdigt for Venstre. Det er ikke rigtigt, men vi mener, at de skulle være adskilt efter en individuel vurdering, som i øvrigt havde været lovlig. Det, vi drøfter i dag, det bliver nødt til at sige, og jeg ved godt, og respekt for, at Dansk Folkeparti insisterer på at gøre det til noget andet, det, vi drøfter i dag, det er, kan man have modtaget en dom
på 2 måneders fængsel for at bryde ministeransvarlighedsloven og samtidig udøve sit hverv som folketingsmedlem. Det siger vi i Venstre. Det kan man ikke, ligesom vi har sagt i de andre lignende sager. At Dansk Folkeparti mener noget andet, det er I jo velkommen til. Tak for det. Hr. Ole Birk Olesen, Liberal Alliance. Ja, nu har det lyttet på nogle spørgsmål, som om mindreårige ikke blev skilt fra ældre flygtninge i Danmark før eller efter, at den ulovlige administration ophørte. Så jeg vil bare høre, om hr. Carsten Lauritsen kan bekræfte, at mens fru Inger Støjberg var minister på området, der blev mindreårige både adskilt fra deres ældre ægtefælle før den ulovlige administration og også efter den ulovlige administration ophørte. Blot var det efter individuel vurdering, som loven foreskriver. Ordfører. Det kan jeg bekræfte, og det er også de ord, jeg nævnte før, står i øvrigt i Venstres og det Konservative Folkepartis betænkningsbidrag, som Liberal Alliance også er enige i, størstedelen af det i hvert fald. Det står ikke afspejlet i betænkningen, fordi Liberal Alliance ikke sidder i udvalget, men det er så nævnt i teksten, at ja, det havde været muligt at adskille efter en individuel vurdering, og det havde været lovligt, hvis man havde gjort det sådan. Så det kan jeg bekræfte. Så siger vi tak til ordføreren. Nu lige spredt af, Karsten. Det vil jeg gøre. Tak for det. Hr. Christian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Tak for det, formand. I dag behandler vi spørgsmålet om vores kollega fru Inger Støjberg er værdig til at sidde blandt os her i Folketinget. Og i Dansk Folkeparti, der er vi ikke overhovedet i tvivl. Det er fru Inger Støjberg. Og derfor synes vi, det er beskæmmende, at et flertal herinde vil stemme hende ud. Fordi hvad er det i grunden, vi skal tage stilling til, når vi skal vurdere, om en kollega har værdighed til at sidde blandt os? Ja, vi skal tage stilling til det, som jeg har været inde på nogle gange. Det, som hun er beskyldt for at have gjort, eller dømt for at have gjort ved rigsretten. Vi skal ikke tage stilling i det arbejde, vi har fået forelagt. Så skal vi ikke tage stilling eller lade det være afgørende, hvilken straf der er udmålt. Vi skal tage stilling til, hvad er det i virkeligheden, hun er dømt for at have gjort. Altså, som jeg har sagt i det arbejde, vi har fået forelagt, så har man arbejdet med Alf Ross, som er en retsfilosof, der tit trækkes frem for at finde ud af, hvordan skal man fortolke de love og regler, som vi har. Og han anfører om den nuværende affattelse af grundlovens paragraf 30, som er den, det her handler om, citat, det er altså den begåede handling, der er afgørende, ikke straffens størrelse eller udståelse. Og hvis vi kigger på den begåede handling, ja, så har debatten allerede nu illustreret, at så er der faktisk meget stor opbakning her i Folketinget for det, som fru Inger Støjberg gjorde i 2016. I den betænkning, der dannede baggrund for rigsretten, der har flertallet endda bemærket, at hensigten om at beskytte mindreårige piger fra overgreb i form af indkvartering med ældre mænd er prisværdig, og at adskillelsen af de berørte par politisk set var rigtig. Beskytte de her mindreårige piger fra overgreb i form af indkvartering med ældre mænd er prisværdig, og adskillelsen af de berørte par politisk set er rigtig. Hvad var det i øvrigt for et miljø, politisk miljø, der var tilbage i starten af 2016? Det er som om en del her i salen har glemt det. Skal vi ikke prøve at genkalde os det? Barnebrud i Danmark. Jeg troede, det var løgn, da jeg hørte det. Det er selvsagt helt uacceptabelt, og det skal stoppes nu. Hvem sagde det? Januar 2016, ja, det gjorde simpelthen hr. Dan Jørgensen, socialdemokrat, som jo var chokeret over det, for tænk, at sådan noget kan foregå i Danmark, sagde hr. Dan Jørgensen. Og der fortsatte, der må være folk i systemet, der har vidst det her, og jeg tænkte mig indkalding af Støjberg i samrådet i Folketinget, så hun kunne forklare præcis, hvor meget hun har vidst, hvor meget hendes ministerium har vidst, og hvordan sådan noget her overhovedet kan foregå. Fru Sofie Carsten Nielsen, de radikales ordfører, hun synes, at det var noget værd at tidsspille. Hvorfor kalde ministeren i samråd? Jeg er meget enig med ministeren for en gang skyld, sagde hun, og jeg er mere optaget af, at hun får gjort noget ved det, end at få tv-tid på et samråd, sagde hun
anklagene over for hr. Dan Jørgensen, som ville, som sagt, spilde tid på et samråd om sagen. Nej, der skulle handling til, og det skulle være nu. Som hun sagde, det skal stoppes nu, der skal ikke være barnebrud i Danmark, sagde fru Sofie Carsten Nielsen. Ja, i en avis i februar, der kunne man læse, at Socialdemokratiet mener slet ikke, at man skal have lov til at få asyl, når man har haft sex med en under den seksuelle lavalder. De vil også have stoppet den hidtidige praksis, hvor asylsøgere mellem 15 og 17 automatisk får lov til at bo med den mand, de kom med, forklarer socialordføreren Pernille Rosenkrantz-Theil. Og citat videre. Det er jo pædofili og strafbart, og så skal man da slet ikke kunne få asyl. Vi skal have stoppet den hidtidige praksis i mindreårige ægteskaber, hvor man bare har anerkendt dem. Ja, der var mange, jeg kunne fortsætte, men lad os lige tage UNICEF, som jo var bekymret på børnenes vegne. Det er et problem for ligestillingen og for kvinders rettigheder, når piger under 18 år bliver bortgift til ældre mænd. Det er meldingen fra UNICEF, efter det i går kom frem, at der findes flere såkaldte barnebrude i danske asyllejre. Citat, barnebrud er i strid med FN's børnekonventioner, så holdningen er krystalklar, det er af det onde. Citat slut. Senere så forklarer generalsekretæren, det er ikke nødvendigvis børn, der er tale om, og man kan jo fint være kærester, så det er ikke fordi, vi vil blande os i folks privatliv, men vi kan se, at piger, der bliver gift, når de er under 18, har større risiko for at dø i barselssengen og få flere børn, end hun måske ville. Citat slut. Det var altså UNICEF, som i øvrigt jo, ligesom andre påberåber FN's børnekonvention i forhold til, at man skal gøre op med fænomenet barnebrud på danske asylcenter. Det var den stemning, det var det politiske klima, der var i starten af 2016. Og det var i forhold til det politiske klima, at der var en minister, som ikke bare selv havde den holdning, at man skulle gribe ind, men som i den grad blev bedt om det af et stort flertal her i Folketinget. Det store flertal, som i dag er over alle bjerge, som er langt, langt væk, og som nu er et helt andet sted, fordi nu i dag vil man stemme fru Inger Støjberg ud af Folketinget. Se, når man så ser, som Alf Ross anfører, det er den begåede handling, der er afgørende. Ikke straffens størrelse, den begåede handling. Den begåede handling her i det her politiske klima, der var i starten af 2016. Er det så en gerning, den begåede handling, som gør en uværdig til at sidde her i Folketinget? Ja, så vil jeg næsten sige, så er der godt nok en del, der er uværdige til at sidde i Folketinget. Hvis vi kigger videre på et af de problemer, som jo kommer som følge af den afgørelse, man vil træffe senere i dag, det er, at der kommer ikke til at gælde lighed for loven. Fordi et andet aspekt i hele den her diskussion, det er jo, at det er Folketinget, der vælger, om man skal rejse en rigsretssag, få en dom og efterfølgende så erklære et medlem uværdigt til at sidde i Folketinget. Det er Folketingets flertal, der selv afgør det. Og som det har været nævnt her flere gange tidligere nu, så vil man kunne have afgjort den her sag med en næse. Hvis bare der havde været et flertal før valget i 2019, der havde udstyret minister Støjberg med en næse, siger man, ja, så var der ingen grund til i dag at stemme fru Inger Støjberg ud af Folketinget. Jeg tror, at de fleste, der sidder og lytter til den her debat, når det handler om proportioner, godt kan se, at der er noget, der her er helt galt. Hvordan kan noget, der på den ene side er af en alvor, som man alene kan klare det med en politisk næse herinde, sådan blandt kolleger, vi udstyrer lige en med en lille næse. Hvordan kan det den næste dag gøre en i de samme medlemmers øjne uværdig til overhovedet at repræsentere en del af befolkningen her i Folketinget? Det synes jeg er fuldstændig uforståeligt. Og det man i hvert fald kan konstatere, det er, at hvis der efter i dag skal være lighed for loven, ja, så bliver Folketinget nødt til at rejse en rigtig mange rigsretssager. Fordi så kan vi jo ikke have en minister, der bryder ministeransvarlighedsloven, uden at vi får det prøvet ved en rigsret. Så kan vi da ikke klare det bare med en næse, eller klare det ved, at en person går af som minister, og så sidder den af her, måske nogle år i folketingssalen, sådan til et vederlag på en 700.000 om året. Og så nogle år efter kan blive minister igen. Hvis lighed for loven gør, at fru Inger Støjberg er uværdig til at sidde i Folketinget, fordi hun har brudt ministeransvarlighedsloven. Ja, så skal de andre, der vel også bryder ministeransvarlighedsloven, vel i fald samme straf og samme vurdering for Folketingets flertal. Men der synes jeg, må jeg sige, når jeg hører de forskellige partier tale her, så bliver man lidt uld i mund, for nu at sige meget uld i mund. Og specielt selvfølgelig, når vi kommer til at diskutere Mink-sag og ministres ansvar. Nu sidder hr. Mogens Jensen jo her i salen. Hr. Mogens Jensen, han har
man kan næsten sige måske tabert, taget en stor del af ansvaret for den her minkskandale. Og er det nu sådan, at hr. Mogens Jensen nu om et par år kan blive minister igen? Ligesom hr. Morten Bødskov, han er skatteminister i dag, gik af som justitsminister, fordi han havde lavet en såkaldt, hed det sig jo, nødløgn for Folketinget. Man må ikke lyve, så bryder man ministeransvarlighedsloven. Men han kom ikke for en rigsret. Han blev ikke dømt. Han blev ikke kendt uværdig til at sidde i Folketinget. I dag er han minister. Så lighed for loven, det er altså, at det her Folketing bliver nødt til efter i dag at tage en alvorlig diskussion med sig selv om, hvordan det sikres på baggrund af den erfaring, vi har nu med behandlingen af fru Inger Støjberg. Alle de her ting gør selvfølgelig, at vi når frem til, at Folketinget er på afveje, og jeg håber til det sidste, at der er folketingsmedlemmer, der besinder sig. Man er kun bundet af sin egen samvittighed, det står også i grundloven, så man må stemme, som man synes, man kan være det bekendt, og som man står til ansvar for over for danskerne. Jeg synes, som det sidste, jeg vil sige her i min ordførertale, det er, at proportionerne her jo også får i virkeligheden, proportionerne får jo også virkelig noget, der siger noget, når man i betænkningen til det her, vi behandler i dag, skriver fra Venstre og Konservative Socialdemokratiets side, at hvis og når fru Inger Støjberg er genvalgt til Folketinget, der kunne komme folketingsvalg om 3 måneder, så er hun værdig til at sidde i Folketinget. Fordi så vurderer man, så har hun ligesom udstået det her med værdighed, så kunne hun godt sidde blandt os igen. Man kunne også omvendt sige, at da vi havde valget i 2019, der kendte de fleste danskere godt den her diskussion. Den var meget, meget diskuteret både i 2016, 2017, 2018 og 2019. Så man kunne også anlægge det synspunkt, at vælgerne sådan set var bekendt med det, da man sørgede for, at fru Inger Støjberg blev valgt med de fjerde fleste stemmer af os alle sammen. Tak for det. Hr. Ole Birk Olsen, kort bemærkning, Liberal Alliance. Der er jo sådan nogle grundsætninger i det danske demokrati, givet af grundloven. Og den øverste grundsætning er, at det er Folketinget, der laver lovene, og at Folketinget udpeger ministre til at administrere efter de love, til at udøve magt efter de love. Og der er vel ikke nogen større forbrydelse, der kan begås i det danske demokrati, end når en minister ser stort på loven og bryder loven bevidst, efter at være blevet advaret om, at det vil være et brud på loven, til trods for, at ministeren er udpeget for at administrere loven. Hvordan kan hr. Kristian Thulesen Dahl sige, at det her er en bagatel, når det handler om, at der er en minister, der har set stort på, at hun som minister naturligvis skal overholde loven? Indtil over og indtil ved siden af Folketinget siger vores demokratiske grundsætninger. Her er en minister, der har sagt, jeg er over Folketinget og Folketingets lov. Jeg administrerer efter min egen. Vi skal alle sammen overholde loven. Vi har alle sammen et ansvar. Det har minister, der er også i særdeleshed. Og det er jo indgået i den her sag. Jeg respekterer rigsrettens afgørelse i den forstand, at det er den højeste instans, når det handler om at påkende ministers ansvar. Men det, vi står med i dag, det er, at vi så efterfølgende som folketingsmedlemmer skal vurdere, hvordan så vi egentlig sagen i 2016? Hvad er det for en gerning, det her det er udtryk for? Synes vi, det gør en kollega uværdig til at sidde blandt os? Og der synes jeg, at med det politiske klima, der var, den her måde, hvor Folketingets flertal i virkeligheden skubbede en minister foran sig for at få styr på det her med de her barnebrud, det synes jeg skal tælle med. Og derfor kan jeg ikke forstå, hvorfor hr. Ole Birk Olsen ikke kan se, at vi er ikke over den grænse, hvor en kollega med det her, der skete i starten af 2016, er uværdig til at sidde blandt os. Hr. Ole Birk Olsen? Jeg vil ikke tage det flertal, der var i 2016 i forsvar. Jeg er mere kritisk end de fleste over for oppositionen, når den bare siger, gør dit, gør dat, velvidende, at det er svært at gøre. Men jeg er også kritisk over for en minister, som ikke tager ministergerningen på sig og siger, det der, det kan faktisk ikke lade sig gøre, fordi det er ulovligt. Men i stedet ønsker at ride med på en populistisk bølge og ovenikøbe bryde loven for at ride med på en populistisk bølge. Det er jeg også kritisk over for, det er det, der er sket her. Og jeg synes ikke, man kan gøre det til en bagatel, at der er en minister, som bevidst går ind og bryder loven. Ordfører, værsgo. Nej, men jeg er ikke af den overbevisning, at fru Inger Støjberg i 2016 bevidst brød loven. Jamen, jeg anerkender, at rigsretten har sin ret til at nå frem til deres vurdering. Selvfølgelig har de det. Det her er ikke en underkendelse af rigsretten som institution. Den er skrevet i grundloven. Det er sådan et system, vi har. Men jeg tager jo som folketingsmedlem i forhold til den beslutning, jeg skal træffe i dag, min vurdering af,
mener jeg, at der i starten af 2016, dengang den her debat kørte, var det da krystalklart, at det her ville være en overskridelse af reglerne i forhold til menneskerettighedskonventionens artikel 8, hvis man adskilte barnebrud. Det mener jeg ikke. Tak for det. Hr. Sikander Siddig, Frigående. Tak for ordet, formand. Nu vil jeg i virkeligheden stille det spørgsmål, som min kollega her, Ole Birk Olsen, lige stillede. Så derfor går jeg videre til et andet spørgsmål. Altså, DF har kaldt sagen politisk og siger, at man ikke vil sidestille det med en dom, der er givet ved domstolene, fordi det er en rigsretssag. Så vil jeg bare lige høre ordføreren, om DF så mener, at eventuelt fremtidige domme ved en rigsretssag, om det så skal have konsekvenser, om de domme skal have konsekvenser. Ordfører? Jeg tror, mit ordførerindlæg gjorde det klart, at vi ønsker ligebehandling. Og jeg sagde også i mit ordførerindlæg, at den her beslutning, der bliver truffet i dag, bør det her Folketing bruge til at få en diskussion om, hvordan man sikrer ligebehandling fremover. Fordi som det er nu, så mener vi ikke, der er ligebehandling. Der er nogen, som klarer, jeg har sagt, situationstegn, klarer tingene med en næse, er hurtig nok, ser det komme, får det været væk og kan fortsætte det politiske liv. Og så er der andre, der åbenbart skal ind i suppedasen og stemmes ud af Folketinget. Det er ikke ligebehandling. Så jeg er meget indstillet på, at vi får en diskussion herefter, der handler om, hvordan sikrer vi den ligebehandling fremover. Sikander Siddig. Og så siger ordføreren, at man ikke vil underkende rigsrettens dom, men at man ikke mener, at fru Inger Støjberg gjorde det bevidst. Men det er jo netop det, dommen kommer frem til. At det var med fortsæt. Så hvordan hænger det sammen? At man ikke vil underkende dommen, men samtidig underkender det, dommen kommer frem til. Hvorfor? Det hænger fuldstændig fint sammen, fordi dommerne har ret til at træffe deres afgørelse. Og de påkender ud fra deres opfattelse en strafudmåling. Og den strafudmåling, den hænger fru Inger Støjberg på. Sådan er det. Så er der et andet forløb, hvor vi bagefter nu skal tage stilling til, betyder det noget i forhold til, om fru Inger Støjberg kan være herinde sammen med os? Og som jeg har nævnt også i forhold til Alfred Ross og den retslitteratur, vi så blandt andet kan bruge, ja, så fremgår det, så skal vi tage stilling til, hvad synes vi, fru Inger Støjberg gjorde sig skyldig i 2016? Og synes vi, det berettiger til, at hun skal stemmes ud, og det synes vi ikke. Fru Lotte Rod, Radikale Venstre. Jeg vil gerne tage alvorligt, hvad ordføreren siger om, at man skal dømme på handlingen. Og derfor vil jeg gerne høre Dansk Folkepartis holdning til 1. Fru Inger Støjberg, hun brød loven. 2. Hun blev advaret imod det og gjorde det alligevel. Og 3. Hun løj tilmeld over for Folketinget om det. Ordfører? Fru Inger Støjberg har også forklaret, at hun var overbevist om, der blev administreret efter retningslinjer, som holdt sig inden for reglerne. Og at der også var en kommunikation ud af døren, som måske var skarpere end den, der blev administreret efter. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at betvivle, at det flertal af dommer, der er nået frem til, det er de nået frem til. Det er jo både deres ret, og det er også deres vurdering af sagen. Det respekterer jeg fuldt ud. Men det betyder jo ikke, at jeg behøver at se tingene på en anden måde med det grundlag, jeg har for det. Jeg har jo de samme ting, de samme oplysninger. Jeg har også fulgt de vidneafhøringer, der har været. Og jeg er den opfattelse, som jeg er, der når frem til, at fru Inger Støjberg er værdig til fortsat at være blandt os. Men det fungerer jo ikke sådan i en retsstat, at man bare kan sige, at det var bare en dom. Det var bare nogle dommer, der mente det. Jeg mener noget andet. Her spørger jeg om Dansk Folkepartis holdning til en minister, som bryder loven. Som tilmed bliver advaret om det og gør det alligevel, og som lyver over for Folketinget. Det er faktum i sagen. Og derfor spørger jeg igen, hvad er Dansk Folkepartis holdning til en minister, der gør sådan? Hvorfor? Jo, det forholder sig faktisk sådan, fordi vi skal som folketingsmedlemmer efter grundloven tage selvstændig stilling til, om vi mener, det der skete i 2016 berettiger til at stemme kollega ud. Og det er præcis det ansvar, jeg tager på mig i forhold til den indstilling, jeg kommer med her i dag. Og så må jeg sige, hvis det var sådan, at man ikke må lyve for Folketinget, hvis man gør det, så ifalder der noget, der ligner rigsrettens straf, så tror jeg, at der er nogen, man skal lige tilbage i gemmerne og finde frem. Fordi Folketinget har da selv accepteret, at der er en person, som, har accepteret at have begået en nødløgn over Folketinget, som i dag er minister. Fru Zenia Stampe, Radikale Venstre.
Jeg synes, det var et vældig interessant svar, som hr. Kristian Thulesen Dahl gav lige før, fordi at han sagde, at han, eller at hr. Kristian Thulesen Dahl ikke mente, at Inger Støjberg brød loven med forsæt. Så vil jeg bare spørge hypotetisk. Hvis vi så tager for givet, at Inger Støjberg brød loven med forsæt, altså at hun rent faktisk vidste, at her bryder jeg loven, hvilken holdning har hr. Kristian Thulesen Dahl så til det, hvis altså det var med forsæt? Altså jeg mener, at lov skal holdes. Jeg mener, at minister skal holde loven. Og vi kan ikke have minister, der render rundt og siger, nu bryder jeg bare loven, nu gør jeg lige, som jeg vil. Altså jeg håber, det er et rimelig krystalklart svar. Så man skal selvfølgelig holde reglerne. Der er minister under tid, som ikke har holdt reglerne. De bliver så vurderet forskelligt med næser. Nogen må gå af, og så er der nogle ganske få stykker, der kommer for en rigsret. Og så vurderer det her Folketinget jo vidt forskelligt, hvad restriktionen er over for dem, eller sanktionen er over for dem. Det synes jeg måske er tankevækkende, og det synes jeg, det her Folketinget skal gå noget ved i forhold til, hvordan vi agerer fremover. Signe Stampe. Jamen, så vil jeg gerne have hr. Kristian Thulesen Dahl til at bekræfte i dag i Folketinget, at hvis Inger Støjberg rent faktisk har fået besked, eller havde fået besked om, at det her, det er ulovligt, det som du gør, det som ministeren gør, så skulle hun være stoppet øjeblikkeligt. Og dermed også tage afstand fra de mange ordfører fra Dansk Folkeparti, som i dag siger, at det er vigtigere at følge sin moral, end at følge loven. For det er jo to forskellige argumenter, vi hører i dag fra Dansk Folkeparti. Og jeg vil derfor gerne høre, om jeg kan forstå det sådan, at hr. Kristian Thulesen Dahl også mente, at Inger Støjberg skulle være stoppet med den administration i det øjeblik, hun fik at vide, at den var ulovlig. Så er det ordfører, værsgo. Men vi er inde på et område, hvor tingene ikke er sort-hvide. Hvis vi tager sådan noget som familiesammenføringsreglerne. Jeg kan huske første gang, vi rejste ønsket om at få forsinket familiesammenføringer til Danmark. Der fik vi at vide, at maks. Et år, det ville være det, vi kunne gå med. Så kunne vi ikke gøre mere, så ville vi bryde med internationale konventioner. Nu har reglen i en række år hed 3 år. Efter en dom ved Menneskerettighedsdomstolen i sommer hedder den nu, siger regeringen 2 år. Altså, det viser bare, at det der med, når det er konventioner og praksis, så er vi enten her eller her. Nej, tak. Man skal også udfordre konventionerne. Tak for det, og tak til ordføreren. Der er ikke flere kort bemærkninger. Sådan. Tak for det, Christian. Så er det fru Karina Lorentzen-Dehnhardt, SF. Tak for det. I SF's folketingsgruppe har vi også taget stilling til den her sag. Vi mener ikke, at tidligere udlændingeminister fru Inger Støjberg kan sidde i Folketinget med en dom på 2 måneders ubetinget fængsel. For det er sådan, at 25 ud af 26 rigsretsdommere er kommet frem til. Det er fundet bevist, ud over enhver rimelig tvivl, at Inger Støjberg forsætligt, altså bevidst og med vilje og på trods af klare advarsler, har forårsaget, at den statslige styrelse brød loven og krænkede borgernes rettigheder. Jeg synes, der er én ting i den her sag, som var en lille smule opløftende, fordi jeg synes, at debatten, der gik forud, antydede, at det her det handlede om politik, og der var nok nogen, som måske mente, at fru Inger Støjberg ikke ville få en fair straf, fordi der var tale om politisk udpegede rigsretsdommere. Så synes jeg faktisk, at nu er det jo på trods så en nærmest enig rigsretsdommer stand på tværs af politiske skel, som er nået til det samme resultat i forhold til skyldspørgsmålet. Forholdet, der førte til dom, det synes vi er et brud på gode danske værdier om demokrati og respekt for loven og borgernes rettigheder. Og hvilke intentioner, der har været i den forbindelse, det er underordnet. Det, der tæller, det er brudet på lovgivningen, og som en minister, så skal man sørge for at overholde loven. SF's beslutning om at erklære fru Inger Støjberg for uværdig til Folketinget hviler på flere elementer. For det første er der præcedens for, at man mister sin valgbarhed ved en ubetinget straf, men for eksempel ikke ved en bødestraf. Det fremgår i øvrigt af betænkningen til sagen om Mogens Glistrup fra 1983.
Og da fru Inger Støjberg er idømt en frihedsstraf, så må det være åbenlyst også tilfældet, at hun også derfor i denne sag mister sin valgbarhed. For det andet så lavede vi jo i Folketinget i 2018, og det blev bakket op af et helt folketing, en række regler for lokalpolitikere, som betyder, at de mister deres valgbarhed, når de idømmes en frihedsstraf. Det ville være helt mærkeligt, at vi ikke skulle gøre det samme gældende i Folketinget og sige, der gælder andre regler for folketingspolitikere. Kunne sagen være endt anderledes? Ja, det kan ingen jo rigtig spå om, for den endte jo ikke anderledes. Nu er det så sådan, at det er fru Inger Støjberg, der bliver dømt i den her sag, men efter min bedste overbevisning, så er der flere, der har et ansvar i den her sag, for der var et stort flertal, som holdt hånden over sagen. Og der er jo ingen tvivl om, at når sagen endte med en kommission og en rigsret, så handler det jo også om, at det var den mulighed, der var for at få sagen ordentligt belyst, da et borgerligt flertal jo havde forhindret det i en række år. Det synes jeg jo i sig selv er et problem. Nu sætter vi endelig punktum i sagen. Det viste sig, at der var god grund til at få sagen undersøgt i en kommission. Da vi havde resultatet af den, så kunne vi ikke ignorere dens konklusioner. Og derfor kan vi heller ikke dukke os i spørgsmålet om værdighed. Folketingets uvildige advokater de drog konklusionen, at der kunne rejses tiltale, og det førte jo så til den dom, som vi i dag drager konsekvensen af. Og jeg har lidt svært ved at forstå, at ikke alle, som går op i lov og orden, kommer til den samme konklusion, som vi gør. Tak for ordet. Tak for det. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Undskyld. Det kom meget sent. Så hr. Peter Skov, værsgo. Ja, tak til ordføreren, fru Karina Lorentzen. Og jeg vil godt lige spørge fru Karina Lorentzen. Man kan jo mene, hvad man vil om lov og orden. Jeg tror, Dansk Folkeparti, vi er et af de partier, der virkelig går ind for lov og orden, og nogle gange kan jeg være lidt i tvivl om, SF gør det samme. Men når det så er sagt, så står vi jo i dag i en situation, hvor vi skal tage stilling til, om en kollega, et medlem af Folketinget, skal have lov til at fortsætte med at være medlem af Folketinget, eller ej. Og synes SF ikke, at det er rimeligt, at vi lader vælgerne afgøre den sag? Vælgerne har jo stemt fru Inger Støjberg ind i stort tal. Altså, jeg tror, de fleste herinde er nok misundelige på de her meget, meget høje personlige stemmetal, som fru Inger Støjberg har fået. Er det så ikke forkert, at vi herindefra siger til en konkurrent, til en modstander eller medspiller, hvis det er det, at nu er slut? Nu kan den pågældende, der er valgt af vælgerne, ikke længere være medlem af Folketinget. Er det ikke forkert? Hvorfor? Altså, det kan man jo have mange tanker om, men vi bliver bare nødt til at forholde os til, at der står i grundloven, at det er Folketinget, som tager stilling til spørgsmålet om værdighed, og det er jo derfor, at vi er forsamlet for at gøre det i dag. Nu har vi en rigsretsdom, og der er præcedens for, at en ubetinget straf, det også betyder fortabelse af værdighed. Så jeg tænker, at det vi gør i dag er helt i overensstemmelse med, hvad Folketinget før os har gjort. Og hvis man er utilfredse med det, så må man jo lave det om. I betænkningen til Mogens Glistrup, så står der faktisk, det er efter grundloven ikke afgørende, om den pågældende har sine vælgeres tillid. Det kan for eksempel tænkes, at en lovovertrædelse er begået for at fremme visse lokale interesser, og at vælgerne i den pågældende kreds derfor bedømmer forholdet med nogen sympati. Altså, det er underordnet om hvad vælgerne tænker, og hvilken sympati vi har for det, og det er som sagt ikke SF selv, der har fundet på det her. Det står i betænkning og er en gengivelse af det arbejde, der handler om grundloven og udlægningen af teksten. Så er der en kort bemærkning til fru Pia Kærsgaard. Undskyld, den var ikke, beklager meget. Den næste kort bemærkning er til hr. Alex Armsen. Peter mangler bemærkning 2. Undskyld, der var lige et vagtskifte her på talerstolen. Beklager. Det er hr. Peter Skåb til den anden kort bemærkning. Værsgo. Ja, og jeg er fuldstændig enig i grundlovens paragraf. Den er jo, som den er. Det er Folketinget, der skal tage stilling til værdigheden, hvis et flertal kommer til Folketinget og beder om det. Og det er det, der er sket i den her sag. Ingen tvivl om det. Men når det så er sagt, så kunne man jo godt stille sig hen
som medlem af SF, og nu er det så SF's ordfører, spørger og sige til sig selv, ja, det er rigtigt, det skal vi tage stilling til jævnfør grundloven, men vi kunne jo godt have den opfattelse i SF, at det egentlig er vælgernes afgørelse, hvem der sidder i Folketinget, og at vi ikke skal stille os til dommer på den måde, at vi skal ekskludere, holde en ude af Folketinget, som er valgt af vælgerne. Det kunne man jo godt have det synspunkt. Og det tror jeg faktisk, der er mange SF'ere, der har det synspunkt. Er ordføreren ikke enig i det? Ordføreren? Jamen jeg synes bare, nu har vi jo vi har en dom, og vi har en præcedens, vi har en grundlov, og det bliver vi nødt til at forholde os til. Skal vi lave det om? Ja, det kan da godt være, at vi skal kigge på det efterfølgende. Jeg tror, at når der eksisterer andre regler for kommunale og folketingspolitikere, hvor man jo ryger ud, kommunale og regionsrådspolitikere, hvor man jo ryger ud, når man får en ubetinget frihedsstraf, så er det jo fordi, det system er nemmere at lave om, og måske skulle man sørge for, at man havde et system, der lignede hinanden. Men hr. Peter Skorp ved jo også godt, ligesom jeg, at det er svært at lave grundloven om, og derfor så kan vi ikke andet end at forholde os til det i dag. Hvad angår fru Inger Støjberg, så kan det jo være, at hun bliver genvalgt efter, hvad kan man sige, et valg. Og der vil det jo så være vælgerne, der ligesom siger, jamen det vælger vi at se gennem fingre med, at der er faldet den her dom, og så kommer hun i Folketinget igen, og det har vi ikke nogen indvendinger imod. Næste kort bemærkning er til fru Pia Kjærsgaard. Værsgo. Tak for det. Jo, men jeg sidder bare og undrer mig lidt, fordi det er ikke rigtigt, hvad der bliver sagt fra talerstolen for fru Karina Lorentzen, at SF altid har haft en holdning. Altså for eksempel i sagen mod Mogens Glistrup var der 4 folketingsmedlemmer fra SF, som havde en helt anden holdning og klart, gjorde det klart fra talerstolen. Men der brugte også lejligheden til at tordne imod Glistrups skattecirkus og fiduser og så videre, hvad der blev sagt fra talerstolen. Her er det jo omvendt. Altså jeg fornemmer, at Folketinget er faktisk enige i, at vi skal ikke have barnebrude. Nu ved jeg godt, og det vil jeg også forholde mig til, det er værdighed, vi diskuterer nu. Men jeg vil bare sige til fru Karina Lorentzen, at det er ikke rigtigt, der har været en anden holdning i SF's folketingsgruppe, så det er ikke præcedens for SF at gøre, som man gør i dag. Og det vil jeg så bare lige minde fru Karina Lorentzen om, som jo sagde noget andet. Jeg sagde, at der var præcedens for, at Folketinget tager stilling og afstedkommer, at man fortaber sin valgbarhed, når der gives en ubetinget frihedsstraf. Og jeg kan berolige fru Pia Kjærsgaard med, at det er en enig SF-folketingsgruppe, som står bag den her beslutning. Vi synes ikke, vi kan andet, og det er mig en lille smule uforståeligt, at Dansk Folkeparti ikke er kommet til det samme resultat. Fru Pia Kjærsgaard. Fru Karina Lorentzen svarer udenom. Altså, jeg må jo så, ja, det siger fru Karina Lorentzen, at det er en enig folketingsgruppe. Nu er clearingssystemet jo ophævet, så det må vi jo tro på. Men jeg vil bare understrege igen, og jeg synes, det er det, fru Karina Lorentzen skal svare mig på, at der har været andre holdninger i Socialistisk Folkeparti til det her spørgsmål, til værdighedsspørgsmålet. Og igen vil jeg sige, jeg har lige læst ordførertalen fra SF's ordfører, og der siger man, det er en klar politisk sag dengang med at Mogens Glistrup, man bruger anledningen til at gå imod alt, hvad Glistrup stod for. Men her igen, der er vi faktisk enige, og så har man en anden holdning i SF's folketingsgruppe. Det er det, jeg ikke helt forstår. Hvorfor? Jamen, jeg ved ikke, om Dansk Folkeparti har haft den samme holdning til de samme ting i 20 år i træk. Det holder jeg for relativt usandsynligt. Jeg tror, tiderne skifter. Der er andre kontekster. Der er andre måder at se tingene på. Vi har haft en drøftelse af det her i SF's folketingsgruppe, og vi er nået til en enig konklusion. Så kan det godt være, at der er andre SF'er, der har haft andre holdninger til andre tider. Jeg vil sige, det sker af og til, at SF også stiller sig anderledes i spørgsmål, hvor man mente noget andet tidligere. Vi har taget konkret stilling i dag, og jeg mener faktisk, at vi har taget stilling på den rigtige måde. Næste korte bemærkning er til hr. Alex Arntzen, Dansk Folkeparti. Værsgo. Tak. Hr. Morten Bødskov brød ministeren ansvarlighedsloven. Hr. Mogens Jensen var ansvarlig for et ministerium, som tog en beslutning, hvor der ikke var hjemmel i grundloven. Skal disse to folketingsmedlemmer for en rigsret ifølge SF og ordføreren? Nu er det jo sådan, at begge sager er blevet undersøgt i undersøgelser, og der er i hvert fald ikke nogen, der har konkluderet, at, eller
I hvert fald i den ene sag, som handler om hr. Morten Bødskov, der førte det jo ikke til en rigsretssag. Der var jo heller ikke, hvad kan man sige, den konklusion, som lige frem førte frem mod, at man kunne starte en rigssag op. Det synes jeg er anderledes i tilfældet med fru Inger Støjberg. Der har vi jo rent faktisk undersøgt sagen. Og hvad fremtiden kommer til at vise omkring Mink-sagen, det ved vi jo heller ikke endnu. Den er jo ikke undersøgt endnu, og derfor kan vi jo heller ikke drage nogle konsekvenser af den. Så jeg synes ikke, man kan sammenligne de sager, men fælles for sagerne er jo, at der enten pågår undersøgelser, eller er undersøgelser, der er afsluttet. Og det er der også i den her sag. Og i den her sag var vurderingen, at der var et grundlag for at rejse tiltale. Det har vi gjort. Der er faldet en dom. Og nu tager vi så det sidste skridt i den sag. Hr. Alex Hansen. Hvorfor kan vi ikke sammenligne? Hr. Morten Bødskov brød loven. Hr. Mogens Jensen var ansvarlig for et ministerium, som ikke havde hjemmel i grundloven. Det er da næsten værre. Og nu er fru Inger Støjberg så af en rigsret blevet dømt, fordi man mener, hun har brudt loven. Hvorfor kan de sager ikke sammenlignes? Hvorfor vil SF ikke stille de to folketingsmedlemmer for en rigsret, når man har været helt vild for at få fru Inger Støjberg op i en rigsret? Hvorfor denne forskel? Er den politisk? Er den politisk motiveret? Hvorfor? Nej, jeg synes jo faktisk, at SF har ageret ens. Det kan man ikke helt sige om Dansk Folkeparti. Vi har sådan set medvirket til, at også Mink-sagen bliver undersøgt, ligesom vi har medvirket til, at sagen om fru Inger Støjberg, Instrukskommissionen, blev nedsat. Det var ikke med Dansk Folkepartis gode vilje, så man kan sige, hvis man skal tale lidt om konsistens i den måde, man går til sagerne på, så tror jeg, der er lidt mere konsistens i den måde, SF har gået til de her sager på. Tak til SF's ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger til ordføreren. Og hvis ordføreren lige vil... Ja, tak. Næste ordfører kommer fra Det Radikale Venstre, og det er hr. Andreas Steenberg. Retsind, lovsind, frisind og storsind. Det står der på væggene i vandrehallen lige foran Folketingssalen her. For mig er de fire ord indbegrebet af de danske værdier, der ligger bag og er forudsætningen for vores demokrati. I ordene retsind og lovsind ligger der for mig, at vi alle skal være lige for loven, og at ikke mindst minister skal overholde loven. Ingen er hævet over lovene. I sidste uge blev fru Inger Støjberg dømt i rigsret med 60 dages fængsel for med forsæt at have udført og fastholdt en ulovlig praksis i sit daværende ministerium. Vores grundlov indeholder en bestemmelse om, at Folketinget skal tage stilling til medlemmers værdighed i forbindelse med overtrædelser af loven. I Radikale Venstre mener vi ikke, at man skal sidde i Folketinget, når man har fået en så klar fængselsdom for at overtræde loven, ikke mindst som minister. Det følger også den beslutning, vi har truffet, hvad angår byrådet og regionsrådet, hvor samtlige partier her i Tinget har vedtaget, at man skal udtræde, hvis man får en fængselsstraf. Derfor vil vi i Radikale Venstre i dag stemme for, at fru Inger Støjberg må udtræde af Folketinget. Tak til ordføreren, der ønsker en kort bemærkning til hr. Kristian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak. Jeg har tidligere citeret den nuværende radikale leder, fru Sofie Carsten Nielsen, fra 2016, hvor hun sådan angiver en vis utålmodighed med, at minister nu får styr på det her med de barnebrude. Og jeg synes, det er noget pjat, at Socialdemokratiet kalder i samråd, fordi så går der tid med det, og det handler ikke om at få tv-tid, det handler jo om at få løst det her. Andreas Steenberg, kan han genkalde sig den situation i 2016? Altså, siger det et eller andet, som han også? Og er han i virkeligheden enig med de øvrige partier her i salen, der har sagt, at hvis man foråret tilbage havde klaret den her sag politisk, så kunne den have været ind med en næse? Hvorfor? Det giver mig ingen ledning til at fortælle, hvad loven var i 2016. Alle par, hvor den ene part var under 15, skulle adskilles. Par,
hvor den ene part var over 15 år, der kunne man adskille, hvis der var tale om tvang, stor aldersforskel eller andre ulovligheder. Så det vil sige, at man kunne adskille de par. Det, man ikke kunne, det var at adskille alle par uden at lave en sagsbehandling. For det kunne jo også være, at der var nogle par, der var sammen af kærlighed, hvilket er lovligt. Så derfor kunne man allerede inden for lovens retter skille par ad, hvis der var en grund til det. Og derfor kunne man dengang, som fru Sofie Carsten Nielsen siger, gå i gang med det, hvis man ville, i stedet for at holde samråd. Men man kunne ikke skille alle par af, uden at lave en sagsbehandling. Hr. Christian Thulesen Dahl? Nej, fordi som hun sagde, det skal stoppes omgående. Der var ikke tid til et samråd, det skulle stoppes omgående. Det var i hvert fald fru Sofie Carsten Nielsens budskab til daværende minister Støjberg. Og så bare lige den anden del af mit spørgsmål, som var, er de radikale enige med den række af øvrige partier, der nu her i dag har sagt her i salen, at den her sag kunne have været lukket for år tilbage, alene med en næse til den daværende minister? Man kunne også skille de par ad straks dengang inden for gældende lovgivning. Man kunne bare ikke skille alle ad, uden at se på hver enkelt par. Og det er jo det, der er den grundlæggende handling her. Man skilte alle par ad, uden at lave en sagsbehandling. Og nej, jeg tror ikke, at det har været nok med en næse i sin tid med det, vi kender i dag. Det var også det, jeg hørte hr. Carsten Lauritsen sige. Så det tror jeg ikke kunne have løst det. Men Dansk Folkeparti kunne jo dengang have valgt at sige, at man ikke havde tillid til ministeren, fordi ministeren havde brudt loven, men det gjorde man ikke. Næste kort bemærkning er til Peter Skaarup, Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, jeg vil godt spørge den radikale ordfører her, Andreas Steenberg, i forhold til situationen, når vi kender et andet folketingsmedlem for uværdig til at sidde i Folketinget. Er de radikale Venstre enige i, at når vælgerne har talt, så er man værdig til at sidde i Folketinget? Og betyder det, hvis de radikale Venstre er enige i det, betyder det, at hvis fru Inger Støjberg stiller op til næste folketingsvalg og bliver valgt af vælgerne, at så anerkender man, at så er man værdig til at sidde i Folketinget? Hvorfor? Det spørgsmål har vi ikke taget stilling til. Hr. Peter Skaarup? Og det synes jeg jo er rimelig grotesk, må jeg sige. Fordi punkt 1, så er det enormt udemokratisk, at man skøjter et andet folketingsmedlem væk, en konkurrent væk nu i dag fra det radikale venstre side, men at man ikke engang her i folketingssalen kan give tilsagn om, at man er så demokratisk, at man så tillader, når vælgerne har talt, at man bliver medlem af Folketinget igen. Det er en gåde for mig, at det radikale venstre ikke har taget stilling til det. Og kunne man få at vide så, hvornår det radikale venstre tager stilling til, om man kan blive, eller man kan fortsætte som værdigt medlem af Folketinget, når man er valgt af vælgerne? Okay. Nu tager vi stilling til, om man med den dom, der kom for lidt over en uge siden, kan sidde i Folketinget. Så skal jeg tage med til den radikale gruppe, at hr. Peter Skaarup synes, det er grotesk, at vi ikke har taget stilling til det andet spørgsmål nu, og det må vi så overveje, om vi vil gøre, så vi kan meddele det til hr. Peter Skaarup. Tak til hr. Andreas Steenberg. Der er ikke flere korte bemærkninger til ordføreren. Og vi næste gør klar til næste ordfører. Næste ordfører kommer fra Enhedslisten, og det er fru Rosa Lund. Den sag, vi behandler i dag, den handler ikke om politiske uenigheder, selvom de i den grad eksisterer inde i det lokale, vi sidder i. Sagen, vi behandler i dag, handler udelukkende om, hvad grundloven pålægger Folketinget at forholde sig til i en så alvorlig situation som den, vi står i. Af grundlovens paragraf 30 fremgår det tydeligt, at enhver person er valgbar til Folketinget, medmindre de er straffet for en handling, der i almindelig omdømme gør vedkommende uværdig til at være medlem af Folketinget. Vi behandler altså i dag en sag, hvor et folketingsmedlem
er dømt i rigsretten for forsætligt at have brudt loven. Det er vi nødt til at tage alvorligt. Efter grundige diskussioner i Enhedslistens folketingsgruppe, så er vi kommet frem til, at fru Inger Støjberg ikke er værdig til at blive siddende i Folketinget efter rigsrettens meget, meget klare dom i sidste uge. Rent principielt, så burde det her være en sag mellem vælgerne og fru Inger Støjberg. Men ved folketingsvalget i 2019, der vidste vælgerne ikke, at en kommission og to uvildige advokater ville komme frem til den konklusion, at fru Inger Støjberg havde brudt loven med vilje. Vælgerne vidste heller ikke, at rigsretten ville dømme fru Inger Støjberg 60 dages ubetinget fængsel. Det er vigtigt for mig at sige, at der ikke er nogen automatik i de her sager. Og derfor er det vigtigt, at vi tager sagen alvorligt og vender hver en side, hvert et argument. Og det har vi gjort i Enhedslistens folketingsgruppe. Faktisk så ville jeg ønske, at vi ikke var nået hertil. Hvis højrefløjen havde stået vagt om grundlæggende demokratiske principper, var fru Inger Støjberg allerede blevet væltet, da hun som minister gennemtrumfede en ulovlig instruks. Og bagefter løj for Folketinget om det. Men selv efter mere end 200 udvalgsspørgsmål, 6 samråd og et meget vedholdende arbejde fra Enhedslistens tidligere folketingsmedlem, fru Johanne Schmidt-Nielsen, ja, der var det daværende Venstre, Konservative, Dansk Folkeparti og Liberal Alliance stadig klar til at holde hånden over en minister, som brød loven. Det er udelukkende, fordi man i det blå flertal ikke levede op til sit ansvar, at vi straks efter folketingsvalget i 2019 var nødt til at nedsætte Instrukskommissionen og sidenhen rigsretten. Og det er jeg egentlig ret glad for, at vi gjorde, så vi endelig kom til bunds i den her sag, og så vi endelig kunne sætte et punktum. Nu står vi så her med en dom fra rigsretten. Og det er vigtigt for Enhedslisten, at der bliver sat 2 meget tykke streger under, at det er fuldstændig uacceptabelt, at en minister bryder loven med forsæt og derefter lyver for Folketinget om det. Det er ikke nogen hemmelighed, at det her ikke har været en nem beslutning for Enhedslistens folketingsgruppe. For uanset hvad vi mener om fru Inger Støjbergs holdninger, det er også ret offentligt kendt, at Enhedslisten og fru Inger Støjberg er meget politisk uenige. Men uanset hvad vi mener om fru Inger Støjbergs holdninger, så er fru Inger Støjberg folkevalgt, og vi er meget skeptiske over for den bestemmelse i grundloven, der gør det muligt for andre end vælgerne at smide folkevalgte ud af Folketinget. Men det er helt uacceptabelt og ikke mindst uværdigt, at en folkevalgt, en minister, aktivt vælger at tilsidesætte grundlæggende demokratisk lovgivning med åbne øjne og fortsætte med sin ulovlige administration. Og det er jo til stor skade for de mennesker, det handlede om. Vi synes i Enhedslisten, at det tilføjer til alvoren og uværdigheden at stå efter fru Inger Støjberg er blevet idømt en ubetinget frihedsstraf for at misbruge et af de mest magtfulde stillinger i det her land og sige, at man intet fortryder og at man vil gøre det igen. Hvis vælgerne ønsker, fru Inger Støjberg skal vælges ind i Folketinget igen, og fru Inger Støjberg ønsker at stille op, så kan vælgerne jo stemme på hende der. Men indtil næste valg, der tager vi i Enhedslisten det ansvar på os, som grundloven pålægger os. Og når man som minister er dømt for forsætligt at have brudt dansk lovgivning, er man gået så langt over grænsen for, hvad minister og folkevalgte i et demokratisk samfund kan tillade sig. Og derfor
så mener vi i Enhedslistens folketingsgruppe, at fru Inger Støjberg ikke er værdig til at sidde i Folketinget. Tak for ordet. Tak til Enhedslistens ordfører. Der er en række korte bemærkninger til ordføreren, og det er først til hr. Kristian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Værsgod. Tak for det, og tak til fru Rosa Lund. Jeg vil gerne prøve at afæske lidt Enhedslistens konsekvens. Altså, hvor langt vil man gå for den fine holdning, man præsenterer her? Altså, er der ligebehandling af politikere? Altså, jeg kan forstå, hvis man er bevidst om, der ikke er lovhjemmel til det, man foretager sig, og alligevel gør det, så er man ikke værdig til at sidde i Folketinget. Hvis man er minister, og man er bevidst om, at man, det, man laver, det ikke har lovhjemmel, så er man ikke værdig til at sidde i Folketinget. Gælder det så også i Mink-skandalen? Altså, kan vi regne med det? Eller vil man da sige, der er vi nok over i den der kategori, der hed en næse, eller jamen, hvis ministeren er gået af, så kan det jo også bare ordnes sådan, eller hvad? Hvordan sikrer man ligebehandling? Hvorfor? Jamen, i Enhedslisten, der har vi det sådan, at vi behandler røde og blå ministre fuldstændig ens. Og derfor så går vi også til Mink-kommissionen, præcis som vi gik til Instrukskommissionen. Faktisk så udtalte vi os slet ikke, mens Instrukskommissionen arbejdede. Faktisk så sagde vi ikke et ord, før Instrukskommissionen selv kom med sin beretning. Og endda da Instrukskommissionen selv kom med sin beretning, der var det Enhedslisten, hr. Kristian Thulesen Dahl, der lige skulle have to advokater til at lave en vurdering af, om det kunne bære en rigsretssag. Og derfor, præcis fordi vi behandler alle ens, kommer jeg heller ikke til at udtale mig nu, så længe kommissionen arbejder. Hr. Kristian Thulesen Dahl. Men det, der er afgørende, det er jo, hvad straffen er for den gerning, man mener at have begået. Og der er det jo fuldstændig afhængigt af, om Folketingets flertal, det er jo det, der gør det særligt i den her situation, rejser en rigsret. Fordi hvis Folketinget ikke vælger at rejse en rigsret, så bliver straffen, og den skal sættes i citationstegn, den bliver så enten, at man får en næse, det der er adskillige politikere i historien, der har fået, nogen har endda samlet på dem, eller også bliver det, at man går af som minister, lige og sidder den lidt af her i Folketingssalen, indtil man måske igen kan blive minister. Og det er jo der, jeg siger, at hvis der skal være lighed for loven, så handler det jo om, at vi har sikkerhed for, at hvis en person bevidst har tilsidesat loven, eller kørt hen over loven i forhold til det, man ønsker at gøre, jamen så vil Enhedslisten altid sige, så bør der komme en rigsret. Hvorfor? Nej, hr. Kristian Thulesen Dahl, den konklusion kan du ikke drage. Og jeg tænker egentlig tit, hr. Kristian Thulesen Dahl, at en af forskellene på hr. Kristian Thulesen Dahls parti og mit eget parti, det er, at vi i Enhedslisten i lignende sager jo har draget konsekvensen. Da hr. Morten Bødskov var justitsminister, der sagde vi faktisk i Enhedslisten, at vi ikke længere havde tillid. Så der faldt en konsekvens, hr. Kristian Thulesen Dahl. Der kan man ikke sige det samme, som da hr. Kristian Thulesen Dahl var parlamentarisk grundlag for fru Inger Støjberg. Næste kort bemærkning er til fru Mette Hjermind Dencker, Dansk Folkeparti. Værsgod. Er det korrekt antaget, eller må vi formode at antage, at de over 28.000 personlige stemmer, Inger Støjberg fik, det var folk, der var oplyse om det, der var i gang, som startede i 2016, og eftersom valget var i 2019, så er ordføreren enig i, at vi må antage, at de var klar over, hvad det var, de stemte, da de stemte Inger Støjberg ind. Og kan vi så også formode, at de samme godt 3.600 vælgere ikke nødvendigvis var klar over, at fru Rosa Lund havde begået ulovlig indtrængen, da det ikke var noget, fru Rosa Lund reklamerede med i sin valgbrosyre? Og kan vi dermed også antage, at fru Rosa Lunds vælgere ikke nødvendigvis vidste, hvad det var, de stemte på, da de stemte fru Rosa Lund ind i Folketinget? Ordføreren? Det mener jeg ikke, at man kan antage, fordi tilbage i 2012, der stillede hr. Peter Skårup et udvalgsspørgsmål, som handlede om lige præcis, at jeg for 15 år siden fik en bøde på 750 kroner. Så jeg føler mig helt overbevist om, at det var alle vælgere fuldt ud klar over, da jeg blev valgt til Folketinget i 2019. Fru Mette Hjermind Dencker. Det ville overraske fru Rosa Lund, hvis fru Rosa Lund vidste, hvor lidt vælgerne egentlig følger med i, hvad vi laver herinde, og i særdeleshed de udvalgsspørgsmål, vi stiller. Og derfor vil jeg bare spørge, mener fru Rosa Lund, at fru Rosa Lund er den rette til at kaste med sten efter Inger Støjberg i dag? Ordføren? For det første så mener jeg, at det er en forkert antagelse, at jeg kaster med sten.
Vi er faktisk i Enhedslisten gået meget sagligt til værks i den her sag hele vejen igennem. For det andet, så synes jeg, at der er noget paradoksalt i spørgsmålet, som skulle være, at mine vælgere ikke er oplyst om, hvad der foregår, men fru Inger Støjbergs vælgere er meget oplyst om, hvad der foregår. Altså, kan man ikke i Dansk Folkeparti selv se, at det er lidt modstridende? Jeg er med på, at Enhedslisten og DF er langt fra hinanden, og vi kan sige, hvad vi vil om hinandens vælgere. Men jeg synes faktisk, at ordføreren lige modsagde sig selv lidt i sine to spørgsmål. Næste kort bemærkning er til fru Karina Adsbøl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Hvis man skulle tage ordførerens ord for gode varer, så kan ordføreren så begrunde, hvorfor at det er, man holder hånden under den siddende regering? Altså, det er da et meget relevant spørgsmål. Og hvis man skulle forstå på fru Rosa Lunds ordførertale, så var det også sådan, som jeg opfattede det, så kunne man blot have givet fru Inger Støjberg en næse, og så havde det været ude af verden. Er det korrekt forstået? Og hvorfor er det så, at man kan holde hånd under den siddende regering, hvis man ikke, hvis man siger jo, at alle ministre skal jo tale sandt, og ellers så fortjener de jo i hvert fald at komme fra en rigsret. Det er jo i hvert fald det, fru Rosa Lund og hendes parti har sendt fru Inger Støjberg i. Så det må ordføreren gerne svare på. Ordføreren? Jamen, jeg synes, at der bliver draget nogle rimelig forhastede konklusioner her, som jeg i hvert fald ikke har sagt. Jeg sagde meget klart i min ordførertale, at Blå Blok og Dansk Folkeparti skulle have væltet Inger Støjberg. Det er simpelthen DF, der bliver ved med at snakke om næser her. Det er simpelthen ikke fru Rosa Lund. Fru Karina Adsbøl? Det er da lidt komisk, at fru Rosa Lund siger, at vi skulle have væltet fru Inger Støjberg. Altså, sådan set, hele Folketinget siger jo, at de var enige i intentionerne. Der skulle ikke være barnebrud på asylcentrene, og det var man jo meget imod. Og så samtidig siger fru Rosa Lund, at vi skulle have væltet fru Inger Støjberg. Altså, kan fru Rosa Lund ikke sige sig selv, at det er jo fuldstændig hen i vejret? Der må jeg simpelthen opfordre til, at man læser betænkningen til det beslutningsforslag, der nedsat rigsretten. For der står det meget klart, at det, der er vigtigt for Enhedslisten, og var vigtigt for Enhedslisten, er vigtigt for Enhedslisten, er, at der altid er en individuel partshøring, så danske forvaltningslovsregler bliver overholdt. Næste kort bemærkning er til hr. Morten Messerschmidt, Dansk Folkeparti. Værsgo. Tak til ordføreren. Først synes jeg på ordentlig vis at redegå for et standpunkt. Jeg synes, der er sammenhæng i det, i modsætning til, hvad vi har hørt andre steder. Det eneste, der undrer mig lidt, det er i forhold til det her med, at man egentlig har en ambition om at behandle den lige sag lige. Fordi det er jo også det, som vi i mit parti lægger meget vægt på, og så kommer vores partier så frem til modsatte konklusioner, men ud fra den samme metodiske fremgangsmåde. Det, der så undrer mig, det er, at da vi tidligere på året behandlede et beslutningsforslag, som undertegnet var forslagsstiller for, mit parti var forslagsstiller for, som handlede om at få kortlagt, hvorvidt det 59 gange siden 1990 Folketinget havde udtalt kritik af en minister, om den kritik var indenfor eller uden for ministeransvarlighedsloven, så stemte ordførerens parti imod. Så hvordan harmonerer det, som ordføreren siger i dag, med at man ikke har ønsket, at vi kunne få en undersøgelse af alle de gange, hvor der har været rejst kritik af en minister, men hvor man ikke har valgt at føre en rigsretssag og få klarhed over, hvorvidt de sager i virkeligheden har været indenfor eller uden for ministeransvarlighedsloven. Jeg kan sagtens huske beslutningsforslaget fra Dansk Folkeparti og hr. Morten Messerschmidt, og jeg kan også huske den debat, vi havde om det. Og grunden til, at vi jo stemte imod hr. Morten Messerschmidt, var jo, at vi ikke kan se, hvad pointen med det beslutningsforslag skulle være. Så skulle vi gennemgå alle gamle sager for at se, hvad der var indenfor og uden for skiven. Det er jo en meget alvorlig ting, når man vælger at nedsætte en rigsret. Og jeg må igen bare understrege, hr. Morten Messerschmidt, at en af forskellene på Enhedslisten og Dansk Folkeparti er, at vi sådan set tager konsekvensen, fordi vi netop ikke gør forskel på røde og blå ministre. Hr. Morten Messerschmidt? Jamen, så kan det godt være, at jeg skal revidere mit første indlæg, fordi så er der måske ikke så meget konsekvens i det, som fru Lund siger. Altså for at tage nogle af de eksempler, der blev nævnt i vores beslutningsforslag. Fru Birthe Rønn Hornbæk i 2016 trådte tilbage for angiveligt at have brudt nogle konventioner. Herr Nicolai Wammen trådte i 2015 tilbage for at have løjet over for Folketinget. Herr Troels Lund Poulsen, herr Bødskov, fru Espersen osv. Der er masser af sager. Men det er aldrig blevet afklaret, hvorvidt det var i strid med ministeransvarlighedsloven. Og paragraf 5 stykke 2 siger jo, at man ikke må lyve over for Folketinget. Så hvorfor var det, at fru Lund og hendes parti ikke dengang agtede at finde ud af, om de her sager så også var brud på ministeransvarlighedsloven? Det ville jo sikre lighed.
Jamen altså, som jeg sagde før, så har vi jo lidt svært ved at se, hvad pointen med det skulle være. Jeg så meget hellere, at det vi gjorde i stedet for, som jeg også ved, at hr. Morten Messerschmidt er enig i, for det har vi haft lejlighed til at diskutere mange gange, er, at vi nedsætter en form for forfatningsdomstol, så det ikke er os herinde på Christiansborg, som skal afgøre de her sager. Det synes jeg er en meget bedre løsning. Tak til fru Rosa Lund og Enhedslisten. Der er ikke flere korte bemærkninger til ordføreren. Næste ordfører kommer fra Det Konservative Folkeparti, og det er fru Mai Mercado. I dag er det den 21. december. Det er årets korteste og dermed mørkeste dag. Og det er en mørk dag med den afstemning, vi står overfor. For det er med et tungt sind, at den konservative folketingsgruppe har besluttet sig til at stemme for, at fru Inger Støjbergs valgbarhed fortabes. Uanset hvilken partifarve man har, og hvad man mener politisk, så skal loven overholdes. Og det gælder også for folketingsmedlemmer. Da anklageskriftet til rigsretten blev fremsat i januar måned, der understregede vi, at uanset hvor legitim og vigtig ens politiske dagsorden er, og uanset hvor stort et pres der er fra andre partier, så skal loven overholdes. Derom kan der ikke sås tvivl. Og med rigsrettens dom, der har 25 ud af 26 af rigsrettens dommere dømt, at den ulovlige praksis skete, som følge af tidligere minister fru Inger Støjbergs beslutning. Og 13 højesteretsdommere har været en del af rigsretten. Når et folketingsmedlem idømmes en straf, så kan Folketinget vælge at tage valgbarheden til afstemning, og den afstemning er i dag. I tidligere sager, hvor folketingsmedlemmer er blevet idømt ubetinget fængsel, har Folketinget bestemt besluttet sig for, at vedkommende ikke var værdig til at sidde i Folketinget længere. Og derfor mener en enig konservativ folketingsgruppe, at når et folketingsmedlem får en 2 måneders ubetinget fængselsstraf, så er det uforenligt med hvervet som folketingsmedlem. Tak til den konservative ordfører, der ønsker mig en kort bemærkning til hr. Kristian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak for det. Og i lighed med spørgsmålet til andre, skal jeg spørge den konservative ordfører, om hun er enig i, at den her sag, den, hvis man ser på den praksis, der sådan er i forhold til ministerer, når de sådan er lidt på afveje, som har været klaret med en næse eller af, at ministeren er gået af, om hun er enig i, at det ville også have været tilfældet, med stor sandsynlighed tilfældet i den her sag, hvis det var sket for år tilbage. Ordfører? Ja, det er jo svært at vide, fordi der er jo ikke nogen praksis for, hvordan man håndterer sager, når ministre træder ved siden af. Det er en individuel vurdering, der afhænger af sagen og sagsforløbet. Der er ikke nogen automatiske reaktioner. Og derfor så kan man ikke entydigt sige, om det ville have ført til en ministers afgang, eller det ville have ført til en næse. Hr. Kristian Thulesen Dahl. Men er ordføreren ikke enig, at hvis man ser på den praksis, der er, så har de fleste situationer, hvor en minister er blevet beskyldt for at overtræde ministeransvarlighedsloven, så er de fleste af de situationer endt med, at ministeren enten er trådt tilbage eller har fået en næse. Og det er kun 2 gange i de sidste 100 år, at sådan en sag er endt med en rigsretssag, som fører til en dom og til en diskussion nu, altså i den her situation omkring valgbarhed til Folketinget. Ordfører? Jamen faktum er jo, at Folketinget har en række forskellige værktøjer, man kan ty til, når der er ministre, som på den ene eller på den anden side træder ved siden af. Det kan være at give en næse, det kan være, at den pågældende minister stopper med at være minister, fordi der ikke er tillid. Og så er der jo så, at man vælger at nedsætte en kommission for at undersøge et forhold. Det er de forskellige redskaber, der er. Og det afhænger jo af den pågældende sag, hvad det er for et redskab, man tyr til. Om en anden behandling af den her sag ville kunne have ført til en næse eller en afgang for daværende minister, fru Inger Støjberg, det er jo svært at sige, fordi det vil jo være kontrafaktisk historie. Tak til den konservative ordfører. Der er ikke ønske om flere korte bemærkninger til ordføreren. Den næste ordfører kommer fra Nye Borgerlige, og det er fru Pernille Vermund. Tak.
Vi står her i dag, fordi hr. Lars Løkke Rasmussen svigtede danskerne. Venstre-regeringen under hr. Lars Løkke Rasmussens ledelse sad på hænderne, da 10.000 vis af migranter uhindret strømmede ind over Danmarks grænser i 2015 og 2016. Sammen med DF, som netop havde vundet 37 mandater ved folketingsvalget i 2015, valgte hr. Lars Løkke Rasmussen at lade danskerne betale prisen, i stedet for at gøre det rigtige og det fornuftige. Stoppe migranterne, lukke grænsen og afskaffe retten til at søge spontan asyl i Danmark. Det var på grund af det svigt af danskerne, at hr. Peter Seier Christensen og jeg stiftede Nye Borgerlige. Vi fik i årene efter lappeløsning på lappeløsning, men aldrig tog hr. Lars Løkke Rasmussen ansvar for at løse udlændingepolitikken fra bunden. I dag peger hr. Lars Løkke Rasmussen på fru Inger Støjberg og siger ud. Selv mener hr. Lars Løkke Rasmussen, at han er helt uden skyld. I mine øjne er der langt mere alvorlige svigt at klandre den tidligere statsminister for, end det den tidligere udlænding- og integrationsminister Inger Støjberg er dømt for. Men nu har rigsretten talt. Fru Inger Støjberg er kendt skyldig og er idømt en straf på 2 måneders ubetinget fængsel. Fru Inger Støjberg og hendes ministeriums forvaltning af reglerne var lovstridige. Det skal man erkende. Det gør jeg og mine kolleger i Nye Borgerlige. Og vi beklager det. Det er ikke i orden, så langt fra i orden, at ministre og deres embedsapparat ikke følger de love og regler, som vi har fastlagt her i Folketinget. Det skal de altid. Jeg må samtidig erkende, at jeg tog fejl. Jeg har fulgt sagen tæt i flere år, og jeg var ret overbevist om, at fru Inger Støjberg ville være blevet frikendt. For det første, som fru Inger Støjberg selv har fastholdt gennem hele forløbet, fordi hun aldrig gav nogen ordre om at gøre noget ulovligt, men tværtimod underskrev et notat om det modsatte. For det andet, at hvis retten ville tillægge pressemeddelelsen vægt som en instruks, så var den ulempe, som instruksen medførte for migranterne, så ubetydelig og kortvarig, at sagen ville falde for en bagatelgrænse. I forhold til begge mine formodninger dømte rigsretten anderledes. Ministernotatet er uden juridisk betydning, og en bagatelgrænse for, hvad man kan dømmes for i en rigsret, eksisterer ikke. Det er højesteretsdommere, der er kommet frem til de konklusioner. Jeg er arkitekt, så selvfølgelig er det dommerne, der har ret, når det kommer til jura, og det er mig, der tog fejl. I dag har vi i Folketinget et efterspil. Vi bliver bedt om at tage stilling til, om fru Inger Støjberg fortsat er værdig til at sidde i Folketinget. Det mener jeg, at fru Inger Støjberg er. Men jeg anerkender, at andre vil se anderledes på det og nå frem til en anden konklusion. Der er ingen facitliste, vi kan forholde os til. Der er ingen objektive kriterier, som sætter skellet. Det er og bliver en personlig og dermed en subjektiv vurdering. Min egen stillingtagen bygger jeg på især 3 forhold. For det første har vælgerne allerede fortalt os, at de støtter fru Inger Støjberg. Godt 28.000 danskere stemte på fru Inger Støjberg ved folketingsvalget i 2019. Altså på et tidspunkt, hvor sagen var godt belyst af både ombudsmanden og gennem en langvarig offentlig debat. I vælgernes øjne er fru Inger Støjberg værdig. Det bør Folketinget ikke sætte sig til dommer over. For det andet er det en gammel sag, der er gået 5 år, og fru Inger Støjberg har i tiden siden optrådt både værdigt, arbejdsomt og målrettet i sit politiske virke til gavn for Danmark. For det tredje tæller det i min bog, at fru Inger Støjberg hverken har beriget sig selv eller skadet andre i forløbet. Nok snarere tværtimod. Fru Inger Støjberg har ikke misbrugt offentlige midler eller stukket skatteydernes penge i egen lomme. Der er heller ingen ofre for lovbruddet. Nogle unge mennesker har boet hver for sig i en periode, selvom i hvert fald den ene, manden, ønskede det anderledes. Det tager man ikke skade af. Til gengæld var der nogle unge piger, som slap for, måske ufrivilligt i et stykke tid,
at fortsætte et muslimsk tvangsægteskab med hvad deraf følger af ydmygelse og seksuelt misbrug. Måske fik pigerne et frikvarter for islam. Det kan jeg godt unde dem. Jeg og Nye Borgerlige vil derfor opfordre til, at Folketingets medlemmer overlader det til vælgerne, i stedet for at gøre sig selv til moralske dommere, oven på de juridiske dommeres afgørelse i rigsretten. For når det juridiske ansvar er blevet placeret hos fru Inger Støjberg, så bør vi også placere et politisk ansvar det rigtige sted. Et politisk ansvar for, at det i det hele taget kunne komme så vidt, at loven blev brudt. De politikere, der i årtier har nægtet at løse udlændingepolitikken fra bunden, har ansvaret. I perioden fra 2015 til 2019, der var det ansvar placeret hos hr. Lars Løkke Rasmussen, som var statsminister, og hos hr. Kristian Thulesen Dahl fra DF, som sad med 37 mandater, og dermed afgørende indflydelse på, om regeringen skulle stå eller falde. Det var de to, der i 2015, da migrantstrømmene væltede op gennem Europa, besluttede sig for at lukke dem ind i Danmark. De kunne have valgt at stoppe dem og sende dem tilbage for at blive registreret i Tyskland. Men hr. Lars Løkke Rasmussen ville hellere være gode venner med Angela Merkel, end at passe på Danmark. Så selvom daværende justitsminister Søren Pind havde indkøbt pigtråd til at rulle ud og beskytte den danske grænse, så åbnede hr. Lars Løkke Rasmussen den på vid gab. Pigtråden den fik lov til at blive liggende på flyvestation Skrydstrup, hvor det meste af den, efter hvad jeg hører, stadigvæk ligger. Så kom migranterne, og iblandt dem barnebrudene. Forargelsen i Folketinget var stor. Pres fra både Socialdemokratiet og fra det radikale Venstre. Fru Inger Støjberg greb ind, men på den forkerte måde. Lappeløsninger i stedet for ideelle løsninger. Vi kender fra samme periode rigtig meget af det samme. Smykkeloven, teltlejerne, afskrækkelsesannoncerne i de arabiske aviser, den umulige øde ø på Lindholm. Et helt katalog af lappeløsninger blev der udarbejdet i et samarbejde mellem DF og Venstre. Hvad skulle fru Inger Støjberg så have gjort i stedet? I stedet for at presse en halv løsning igennem i form af en pressemeddelelse på den ene side og et ministernotat på den anden, så burde fru Inger Støjberg have grebet fat om nældens rod, gået over til sin statsminister og sagt: "Kære Lars, nu går den ikke længere. Den europæiske menneskerettighedskonventions artikel 8 bliver domstolen i Strasbourg fortolket på en måde, så den beskytter tvangsægteskaber frem for deres ofre, barnebrudene. Vi er nødt til at ændre dansk lovgivning, så dansk lov står over fortolkningerne, eller alternativt, lad mændene beholde deres barnebrude. Hvad vælger du? Hvis du vælger konventionen frem for pigerne, så bliver det uden mig." Det ville jeg selv have gjort. Fru Inger Støjberg gjorde det ikke. Hr. Kristian Thulesen Dahl gjorde det ikke. Og hr. Lars Løkke Rasmussen lavede helt frem til i dag, som om han overhovedet ikke har opdaget, hvilket dilemma dansk udlændingepolitik befandt og stadig befinder sig i. Ansvarsfrit svæver vores tidligere statsminister rundt og nyder befrielsens øjeblik og håber på sin egen genkomst. Men det er sagens kerne. Det var derfor, det gik galt. Vil Folketingets partier efter denne omgang med rigsretssag fortsætte med at betragte konventionerne som hellige tavler? Eller kan vi endelig begynde en fordomsfri debat om, hvordan vi løser udlændingepolitikken fra bunden? Det behøver ikke at blive et dramatisk opgør. Det kræver kun politisk mod og politisk vilje. Mindre ændringer og tilpasninger i forhold til konventionerne vil kunne sætte Folketinget i stand til at opfylde danskernes rimelige forventning til, at i Danmark tillader vi ikke mellemøstlig undertrykkelse og udnyttelse af piger. Vi vil ikke have barnebrude i Danmark. Med de ord skal jeg meddele, at Nye Borgerlige ikke støtter forslaget om at kende fru Inger Støjberg uværdig. Tak for ordet. Kort bemærkning til hr. Sikandar Siddique, Frie Grønne. Tak for ordet, formand. Jeg kunne godt tænke mig at spørge fru Pernille Vermund, om fru Pernille Vermund vil bekræfte, at blandt de par, der blev adskilt, der var der unge mennesker, der fik ødelagt deres graviditeter, fik depressioner, og sågar nogen, der forsøgte at begå selvmord. Vil fru Inger Støjberg bekræfte det?
Ordfører. Jamen, jeg kan læse mig frem til, at det for de mennesker, der er kommet med den mellemøstlige kultur, som de jo har båret med sig, har haft store traumer at møde de danske værdier. Og når jeg siger danske værdier, så handler det naturligvis om, at vi her på ingen måde, og heller ikke i danske asylcentre, skal acceptere, at voksne mænd bor med mindreårige. Og hvis det skaber traumer, så skulle man nok have fundet et andet sted at bosætte sig. Sikane Siddig. Så er det fru Pia Kjærsgaard, Dansk Folkeparti. Jo, men jeg tænkte faktisk på i begyndelsen af talen, og det blev ved og ved og ved, at fru Pernille Vermund havde åbnet skuffen nede under skrivebordet og taget den der tale, som er holdt gentagne gange i Folketinget. Om ikke det var en forkert tale? Altså om 2015 og mellemøstlig kultur og alt det der, det skal løses fra bunden, og hvis vi havde været der, så havde vi gjort det anderledes, så alle vi andre var sådan lallende et eller andet og kunne overhovedet ikke finde ud af tingene. Det har vi hørt mange gange. Og jeg tænkte, det er da en forkert tale. Men så da det begyndte også med en irettelsestale til fru Inger Støjberg, så tænkte jeg, nej, det kan simpelthen ikke være rigtigt her i dag. Det synes jeg ikke er fair. Jeg synes, at hvis ikke man alene kan holde sig til værdighedsbegrebet, og det er jo sådan set det, vi diskuterer her i dag, det vil jeg selv prøve, når jeg kommer på talerstolen, så burde man faktisk bakke fru Inger Støjberg op. Altså, det er det, vi andre har gjort, og det er det, vi vil fortsætte med at gøre. Men kom fru Pernille Vermund til at tage i hvert fald 2/3 af talen fra noget tidligere, som vi har hørt gentagne gange, og ikke fabrikeret en ny tale til i dag. Ordfører, værsgo. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at hvis DF med de 37 mandater, DF havde i sidste valgperiode, havde sat foden ned, havde vægtet det højere at passe på Danmark, end at blive et stort parti, som hr. Peter Skorp kom til at sige i en debat med mig på Bornholm året efter. Hvis man havde vægtet det højere at passe på Danmark, som man havde lovet danskerne, frem for at blive et stort parti, så havde vi formentlig ikke stået her i dag. Og hvis vi havde stået her, og hvis vi alligevel havde stået her, så havde det jo været, fordi der havde udløst et valg med et rødt flertal, og så er jeg sikker på, at DF rent faktisk var blevet et stort parti, og ikke de 16 mandater, der sidder her i dag. Fru Pia Kjærsgaard? Jo, altså bare ganske kort. Det var jo bare en gentagelse. Altså, og så havde fru Pernille Vermund lejlighed til det fra Folketingets talerstol, og fred være med det. Jeg synes bare ikke, det er i orden i forhold til i dag, det må jeg sige. Altså, det synes jeg faktisk ikke. Det er ikke Dansk Folkeparti, det drejer sig om. Det her, det drejer sig om en værdighedsstempel eller ikke i forhold til fru Inger Støjberg. Og det var da glad for, at fru Pernille Vermund sluttede med at sige, at man stadigvæk mente, at fru Inger Støjberg er værdig til at sidde i Folketinget. Fordi jeg må sige, at det meste af talen, der lød det faktisk fuldstændig modsat. Ordfører, værsgo. Men nu er det jo sådan, at DF bærer et ansvar. Både for den migrantstrøm, som kom hertil, som aldrig skulle have været her, som kom til at ændre Danmark for evigt. Men også for, at det kom så vidt, at man overhovedet skulle diskutere barnebrude i Danmark. Det bærer DF et medansvar for, fordi man var det største parti i Blå Blok. Og der sad en blå regering. Og historien kommer jo ikke til at ændre sig af, at der bliver lappeløsninger på lappeløsninger, som stadig ikke løser de her problemer. Så selvfølgelig kommer vi til, når vi taler om en sag fra 2016 om barnebrude, også at dykke tilbage i, hvad var det, der var bagtæppet for det her? Hr. Christian Tulsendal, Dansk Folkeparti. Jeg vil gerne følge lidt op, for jeg synes faktisk, fru Pernille Vermund her fuldstændig sådan ansvarsfrit svæver rundt i det blå. Altså slet ikke forholder sig til sagen. Det at bruge en dag som i dag på at prøve at fremme sin sådan hykleriske tilgang til politik ved at nedgøre fru Inger Støjberg, synes jeg faktisk er usmageligt. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, at fru Pernille Vermund kan få sig selv til det på en dag som i dag. Fru Pernille Vermund præsenterer det som, at hun i 2015 fik en åbenbaring. Og derfor fandt hun ud af, at udlændingepolitik var vigtig, og så stiftede hun Nye Borgerlige. Vi var jo nogen, der har fundet ud af, at udlændingepolitik har været vigtig ganske meget længere tid tilbage end 2015, som har været i det i årevis. Lige fra jeg sad på den stol, og der var en statsminister, der hed Poul Nyrup Rasmussen, kiggede ned på fru Pia Kjærsgaard og mig og sagde, stueren bliver jeg aldrig. Og til den flok, der har kæmpet den her kamp i ganske mange år, der synes jeg, fru Inger Støjberg hører. Hun tilhører den flok. Fru Pernille Vermund tilhører ikke den flok, når vi går ret mange år tilbage. Hun tilhører den fra 2015, og det er jeg jo glad for. Og velkommen i klubben. Men at komme med så fuldstændig frit svævende, ansvarsfri tale, tak, som fru Vermund kom med i dag, det synes jeg bare ikke var dagen. Ordfører, værsgo. Det er jo fuldstændig korrekt, at hr. Christian Thulesen Dahl har siddet her i mange år. At DF har siddet her i mange år, også mange år, med mulighed for afgørende indflydelse. Og det er også rigtigt, at vi gudskelov ikke har svenske tilstande i Danmark. Det ændrer bare ikke ved, at udviklingen ikke er vendt.
og at vi i 2016 stod i en situation, hvor migranterne var strømmet ind over vores grænser, fordi man havde accepteret, at de fik lov at komme ind, fordi man ikke brugte de 37 mandater, man trods alt havde fået, til at sætte her Lars Løkke Rasmussen som statsminister stolen for døren og sige, det her, det kommer ikke til at ske på vores vagt. Det gjorde man ikke, fordi, som hr. Peter Skorup, som sagt, nævnte i en debat over for mig, det var vigtigere for DF at blive et stort parti. Hr. Christian Tusinddal. Men fru Vermund, der var et tidspunkt, hvor vi kæmpede kampen i forhold til udlændingepolitikken, hvor fru Pernille Vermund var medlem af det konservative Folkeparti på et tidspunkt, hvor formanden hed Bent Bentsen og trykkede hånd med, nej, det var ikke Bent Bentsen, der var formand på det tidspunkt, men hvor den konservative formand trykkede hånd med den radikale leder for at holde DF mere uden for indflydelse. På det tidspunkt var fru Pernille Vermund, mig bekendt medlem af de konservative, ikke medlem af et af de partier, der kæmpede for alvor for at forvente den her udvikling, ikke hos Dansk Folkeparti i hvert fald. Og jeg må bare sige, at fru Inger Støjberg tæller for mig med som en af de politikere, der faktisk har kæmpet kampen i årevis, og jeg synes ikke sådan en dag som i dag skal bruges til at nedgøre hendes indsats på udlændingområdet. Ordfører, værsgo. Jeg har ikke behov for at nedgøre fru Inger Støjbergs indsats på udlændingeområdet, men jeg synes, det er vigtigt, at danskerne får at vide, at når vi overhovedet står her, så er det jo fordi, man lod de 10.000 vis af migranter strømme ind over vores grænser. Hvis ikke man havde gjort det, så havde der ikke været den paniske situation, hvor der pludselig var et flertal i Folketinget, som råbte op om, at nu måtte man gøre noget. Man havde simpelthen sat Danmark i en situation, både akut og aktuelt på det tidspunkt, som var helt uholdbart, men også en situation, som kommer til at påvirke os generationer fremover, og det bærer DF et medansvar for. Tak for det. Tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak for det. Hr. Ole Birk Olsen, Liberal Alliance. Tak for det. Jeg vil indlede med at sige nogle ord om forskellen på at være folketingsmedlem og at være minister. Der er en enorm forskel. Selvom det ofte er sådan, at folketingsmedlemmer også kan blive minister, og at ministre oftest er folketingsmedlemmer, så er der alligevel en enorm forskel i det at være folketingsmedlem og at være minister. Folketingsmedlemmer laver lovene, og ministerne udøver magt på baggrund af de love, som Folketinget har vedtaget. Det er en del af den magtens tredeling, som vi kender i Danmark. Det er det helt formelle. Men der er også nogle andre forskelle. Kommer der for eksempel en eller anden møgssag i pressen, så er folketingsmedlemmer i opposition ofte meget hurtigt ude og sige, det må ministeren bare gøre noget ved. Og de folketingsmedlemmer, de kan ofte være ret ligeglade med, om loven tillader, at ministeren gør det ene eller det andet eller det tredje. De kan også være ligeglade med, at der findes tyngdelov og begrænsede økonomiske ressourcer. Ministeren skal bare løse det her problem, siger folketingsmedlemmer, især når de er i opposition. Det er ikke noget, jeg har fundet på, og jeg begræder det meget, at det er sådan. Jeg synes, at vi i Liberal Alliance forsøger, både når vi er i opposition og når vi kortvarigt har været minister, at være ens og kun sige ting skal gøres, hvis de kan lade sig gøre. Men andre partier, som har ambitioner om at være folkepartier og tiltrække mange vælgere, de har den der tendens til, at når de er i opposition, så kræver de hvad som helst af ministeren og siger, at ministeren er en kæmpe idiot, hvis han ikke kan få det til at lade sig gøre. Ministeren er omvendt jo altså bundet af, at de ting, som ministeren kan gøre, skal stå i en lov. Ministeren skal også finde pengene til det. Og ministeren kan ikke pludselig trylle 100 ingeniører frem, som kan lave signalprogram på jernbanen, hvis disse 100 ingeniører ikke findes. Så ministeren har der en anden opgave, og det er en gang imellem at gå ud og tage de tæsk, som det giver, når man forsøger at forklare sammenhængene. Forsøger at forklare, at det, som oppositionen uden omtanke kræver, det kan ikke lade sig gøre. Fordi der er en lov, der forhindrer det. Eller man har ikke pengene til det. Eller der er ikke ingeniører nok i riget, der kan lave jernbaner. Det er rigtig øv at være minister i de situationer. Fordi man ved godt, når man stiller sig op på fjernsynsskærmen, så ved man godt, at der sidder folk derude og ikke forstår det, man siger, og bare synes, at man er, som nu oppositionen siger, en kæmpe idiot, fordi man ikke får det der til at ske. Men man gør det, fordi det hører til ministergerningen. Så kommer vi til den her sag om
barnebrude i Danmark. Og der går det på et tidspunkt op for offentligheden og også for Folketinget, at der kommer de her par til Danmark, og at det jo ikke er i overensstemmelse med den måde, vi opfatter tingene på i Danmark, hvis man bliver gift som 14-årig, og så skal være sammen med en 10 eller 15 år ældre mand, og begynder at få børn som 15-årig og alt muligt. Så derfor skal det jo stoppes, og det er alle enige om. Imidlertid har vi en lovgivning, som både bygger på international ret, men også på vores egen forvaltningsret, som siger, at dem, der er mellem 15 og 18, de kan kun skilles efter individuel vurdering. De par, hvor den ene part er under 15, de kan skilles med det samme. Fordi de er under den seksuelle lavalder, og hvis det er et ægteskab, så må man formode, at der sker noget i det ægteskab, som normalt sker i ægteskaber, så de kan skilles med det samme. Men er man mellem 15 og 18, det vil sige over den seksuelle lavalder, men altså under myndighedsalderen, så kan man kun skille ved individuel vurdering. Det kræver Folketinget. Folketinget kræver, stop det der. Stop det der. Det, som ministeren på området skulle have gjort, det er den ministergerning, som jeg har talt om her. Det var at gå ud i offentligheden og være villig til at tage de tæsk, der kommer af, at man forklarer sammenhængende. At man forklarer sammenhængende, fordi det er ens opgave som minister. Fru Inger Støjberg ønskede ikke at påtage sig opgaven som minister i den situation. Hun ønskede ikke at gå ud og tage de tæsk, som kom af at forklare sammenhængen, at det kan ikke lade sig gøre det her, fordi loven giver disse 15-18-årige ret til ikke at blive skilt fra deres ægtefælle uden en individuel vurdering. Desværre gik fru Inger Støjberg, som i så mange andre sager, meget mere op i sin popularitet, end op i at gøre det, som skulle gøres i den her sag. Og derfor turde fru Inger Støjberg ikke at sige til offentligheden, at det ikke kunne lade sig gøre. Derfor valgte fru Inger Støjberg at sige til sit ministerium, som advarede hende, få det her til at ske. Ministeriet sagde, det kan ikke lade sig gøre, det vil være ulovligt. Fru Inger Støjberg sagde, få det til at ske. Det er det, som fru Inger Støjberg er dømt for i rigsretten. At hun sagde, få det til at ske, selvom hun fik at vide, at det var ulovligt. Og fru Inger Støjberg gjorde det, fordi hun ikke ville påtage sig opgaven som minister og forklare sagen i offentligheden. Fordi det ville gå ud over hendes popularitet. Og fordi Inger Støjberg går uendelig meget op i sin popularitet. Så derfor er det endt her, at fru Inger Støjberg blev dømt ved en rigsret, fordi hun ikke ville være minister, men heller ville være populær. Og det er en alvorlig dom. Det er en dom, der betyder, at fru Inger Støjberg skal i fængsel i 2 måneder for en alvorlig forbrydelse. Fordi det er en alvorlig forbrydelse, når en minister agerer i strid med loven, bevidst om, at man agerer i strid med loven. Det er en alvorlig forbrydelse. Man har som minister sat sig over magtens tredeling i Danmark, hvor det er Folketinget, der laver lovene, og regeringen, der udfører administrationen og udøver magten på baggrund af lovene. Det har fru Inger Støjberg sat sig ud over, og i stedet bare brudt loven. Det er en alvorlig forbrydelse. Jeg kan næsten ikke forestille mig nogen mere alvorlig forbrydelse, end en minister, der er ligeglad, altså i et parlamentarisk sammenhæng, i forhold til vores demokrati, end en minister, som er ligeglad med, at den lov, som ministeren er sat til at administrere og udøve magt på baggrund af, den bliver brudt ved en ordre fra ministeren. Og derfor er dommen forholdsvis hård. Det er ikke bare en betinget straf, det er en ubetinget straf. Fru Inger Støjberg skal i fængsel, alternativt have fodlænke på, hvis hun ansøger om det. Og derfor er jeg heller ikke i tvivl om, at fru Inger Støjberg skal erklæres uværdig til at sidde i Folketinget. Det skyldes, at vi har en grundlov, der siger, at det skal Folketinget tage stilling til. Og det skal Folketinget, fordi i sager som disse, hvor vælgerne ikke var bekendt med, at der ville falde en dom i rigsretten efter valget i 2019, så må der jo være nogle andre, der tager stilling til folketingsmedlemmens værdighed, efter at folketingsmedlemmet er dømt. Vil Venstre overhovedet have opstillet fru Inger Støjberg, hvis fru Inger Støjberg havde modtaget en rigsretsdom før valget i 2019? Vil fru Inger Støjberg overhovedet stå på stemmesedlen hos Venstre, hvis fru Inger Støjberg var blevet dømt før 2019, valget i 2019?
Jeg tvivler. Ville der være vælgere, som ikke ville have stemt fru Inger Støjberg, hvis de havde vidst, at fru Inger Støjberg havde overtrådt loven og ville blive dømt i en rigsret? Ja, jeg tror, der ville være vælgere, som ikke ville have stemt på fru Inger Støjberg på den baggrund. Og derfor må vi nu erklære fru Inger Støjberg for ikke værdig til at sidde i Folketinget. Lad mig også lige sige nogle ting til de partier, som siger og har sagt, at fru Inger Støjberg gjorde det helt rigtigt. Det var desværre bare ulovligt. Det gælder også Socialdemokratiet. Nej. Fordi hvis Socialdemokratiet mente det, så skulle Socialdemokratiet jo tage initiativ til at få lavet loven om. Det har Socialdemokratiet ikke gjort. Og det synes jeg heller ikke, man skal gøre. For lad os nu tage nogle af de par, som blev skilt ad uden nogen individuel vurdering. Der var for eksempel en kvinde på 17 år og en mand på 18 år. Altså, i Danmark har vi jo ikke den tradition, at 17-årige og 18-årige de bliver gift. Men vi har dog den tradition, at mange 17- og 18-årige lever sammen, som om de var gift. Det vil sige, at vi taler ikke om dem som barnebrude, fordi der er en 17-årig og en 18-årig, der sover i samme seng om natten. Det er ikke barnebrude. Og hvis de var blevet gift, som det var tradition i gamle dage i Danmark, så ville vi heller ikke kalde dem barnebrude. Jeg har lige opsøgt statistikken, inden jeg gik herop. Før 2016, der var der i gennemsnit 7 par om året. De foregående 10 år danske par, som blev gift, selvom den ene var under 18 år, ved en særlig tilladelse fra kommunen. Det vi i gamle dage kaldte kongebrev. Så vi gør det også i Danmark, det her. Og det er derfor, det kræver en individuel vurdering i de sager med de par. Og det er derfor, jeg ikke er tilhænger af, at man afskaffer den individuelle vurdering. Og jeg forstår heller ikke, hvorfor Socialdemokratiet skulle synes, at det skulle gøres. Og jeg forstår ikke, hvorfor Socialdemokratiet så ikke stiller lovforslag om, at det skal ske. Så jeg tror egentlig bare, det er noget sniksnak, hvor man også fra Socialdemokratiets side gerne vil holde sig på den populære side af stregen. Og derfor stemmer vi også her for uværdighed til fru Inger Støjberg. Tak for det. En kort bemærkning til hr. Kristian Thulesen Dahl. Ja, tak. Og i nogle af de situationer, vi har haft til behandling, hvor den ene part, som det bliver nævnt, er måske op i nærheden af myndighedsalderen, så kan det jo være en situation, hvor vedkommende første gang var gravid flere år tidligere. Det er jo ikke så rart at tænke på. Det, jeg ville spørge hr. Ole Birk Olesen om, det var, han gør det meget ud af, det er sådan meget sort-hvidt. Enten så ved man som minister, at noget er rigtigt eller noget er forkert. Ikke? Men jeg har da siddet i forhandlinger på udlændingeområdet, hvor det i den grad har været armbøjning i forhold til, hvad man kunne i forhold til internationale konventioner. Jeg nævnte tidligere i debatten i dag diskussionen omkring familiesammenføring. Hvor lang tid skal man vente for at blive familiesammenført til Danmark? Hvor vi første gang, vi sad i forhandlinger, fik at vide, det måtte man maks. I et år. Ellers ville vi bryde de internationale konventioner. Nu har vi i flere år haft en grænse, der hed 3 år, fik vi den op på. Nu hedder den så efter en dom i sommer, efter regeringsvurdering 2 år. Det er bare for at sige, at det ikke rigtigt, når vi taler om internationale konventioner, så er det faktisk også en diskussion om, hvor meget tør man jo gå til kanten, prøve at udfordre den praksis, der ligger på det område. Tak. Ordfører, værsgo. Jo, der er i udlændingepolitikken en gang mellem nogle diskussioner om, kan vi gå så langt uden at blive dømt ved menneskerettighedsdomstolen, eller kan vi gå længere, eller skal vi gå kortere? Det er korrekt, at den juridiske diskussion er der. Men det er bare ikke den situation, vi er i her. Og der er også en dansk forvaltningsret. Det er jo ikke kun konventionerne, som forbyder det, som fru Inger Støjberg gjorde i en periode på et par måneder. Det er jo også dansk forvaltningsret, der siger, at det må man ikke gøre. Så der er sådan set ikke nogen tvivl her, og det er også derfor, at man administrerer. Det er jo også derfor, at man både før og efter, mens fru Inger Støjberg var minister, administrerede med, at det var udgangspunktet. Husk på, al den snak, vi hører fra fru Inger Støjberg, når hun kommer ud af retslokalet, om at hun simpelthen ikke kunne leve med at gøre anderledes end det her. Det gjorde fru Inger Støjberg i det meste af sin ministertid, både før og efter, at den ulovlige administration ophørte. Hr. Thulesen Dahl. Nej, altså, det er jo ikke sådan, at jeg ikke anerkender, at flertallet af rigsrettens dommer når frem til det, de når frem til. Men jeg må bare sige, at den der
den der, hvad skal man sige, fortælling til danskerne, som hr. Ole Birk Olesen kommer med i dag, om at der render sådan nogle folketingsmedlemmer rundt og kræver alt muligt mærkelige minister, og så står han der som den sidste rigtige hellige og kan sige nej, fordi han ved virkelig, hvordan tingene er. Altså, så vil jeg bare sige, at min erfaring på udlændingområdet, som jeg jo har brugt rigtig meget tid på i den tid, jeg sidder her i Folketinget, det er, at det i den grad er tvivlsomt, hvor grænserne går, og man hele tiden skal udfordre systemet, og at man faktisk kan flytte nogle hegnspæle, hvis man gør det. Ordfører, værsgo. Jamen, jeg er som sagt enig i, at der er sådan nogle situationer, når det har med konventioner at gøre, hvor man diskuterer, om kan vi skære kontanthjælpen ned til det her beløb, eller kan vi gå lidt længere ned, uden at komme i konflikt med EU-regler og konventioner og grundlov osv. Det er der. Men jeg er bare ikke enig i, at det her var en af de her sager. Den her sag var ret sort-hvid. Tak til ordføreren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak for det, Ole. Så er det her Sikander Siddig, Frie Grønne. Tak, formand. Tak for ordet, formand. Kære kollegaer. Det her handler ikke om enkeltpersoner eller politik. Det handler om ansvar, demokrati, troværdighed, respekt for både magt og de borgere, vi repræsenterer. I dag skal vi vise, at regler også gælder for os, der har magten. Derfor rejste jeg på vegne af Frie Grønne sagen i udvalget og krævede, at fru Inger Støjbergs valgbarhed kom til afstemning i Folketingssalen. For hvor er vi henne, hvis vi som demokrati og som retssamfund, hvis vi folkets repræsentanter ikke har respekt for, nok for vores love og regler til at sætte fod ned, når en af vores folketingskollegaer bryder loven. Rigsretten efterlod ingen tvivl. En minister og medlem af Folketinget har med fuldt overlæg brudt ministeransvarlighedsloven og ovenikøbet udsat de forvejen mest udsatte mennesker i vores samfund for yderligere skade og håbløshed. Så når et flertal af politikerne her i Folketinget har bestemt, at man bliver udelukket fra et statsborgerskab for bestandigt, hvis man får en dom på bare 10 dages ubetinget fængsel, ja, så kan der på ingen måder være nogen tvivl i den her sag. Regler og principper er kun noget værd, hvis de gælder for os alle sammen. Loven blev brudt med åbne øjne, og mennesker måtte lede, fordi politiske ønsker blev vægtet højere end loven. Vi har ganske enkelt et ansvar for i dag at vise, at politik ikke er en undskyldning for at se stort på loven. Nej, politik er en hellig pligt. Derfor er man ikke værdig til at sidde i Folketinget, når man uden øje for magtesløse borgers rettigheder bryder loven. Man kan ikke være med til at lave loven, hvis man ikke forstår vigtigheden af, at man selv skal overholde loven. Vi er ikke hævet over folket i denne forsamling. Vi er her i folkets tjeneste, og det er afgørende, at folket kan have tillid til, at vi sætter de allerhøjeste standarder for os selv. I mine øjne burde et hvert medlem af Folketinget have tilstrækkelig respekt for demokratiet og det hellige hverv, vi varetager for folk, til selv at trække sig, når man dømmes for et bevidst lovbrud af en så grov karakter, at det kræver ubetinget fængsel. Der var nemlig ikke tale om en forbrydelse uden ofre. Tværtimod var der tale om et lovbrud, der med rigsrettens egne ord gik ud over skrøbelige unge mennesker. Mennesker, der blev adskilt mod deres egen vilje, i strid med dansk lovgivning og i strid med den europæiske menneskerettighedskonvention. Der har været meget tale om danske værdier i forbindelse med rigsretten. Men lad os bare slå helt fast, at retsstaten er en dansk værdi. Og samtlige partier i Folketinget burde bakke op om den. For hvis først vi som politikere begynder at undergrave retsstaten, hvorfor skulle danskerne så respektere den? Dommen fra rigsretten slår fast, at ingen er hævet over loven. Derfor er det vores pligt at trække en streg i sandet i dag og ekskludere medlemmer, der sætter sig over loven. Med magt følger ansvar. Og derfor, kære kollegaer, håber jeg, at vi alle i dag vil se bort fra politiske holdninger og kammerateri og udvise den nødvendige respekt for loven,
for demokratiet og for de borgere, vi er så privilegerede at repræsentere. Frie Grønne erklærer fru Inger Støjberg ikke værdig til at sidde i Folketinget. Tak for ordet. Kort bemærkning til hr. Christian Thulesen Dahl. Jamen, det er lige fordi, hr. Sikandar Siddique siger det her med, at det jo er de par, der bliver skilt, der er offerne. Jeg bliver bare nødt til også at prøve at bede hr. Sikandar Siddique få lidt proportioner ind i den argumentation. Vil han ikke anerkende, at hovedparten af dem, vi ser have problemer, altså være ofre, i forhold til den her type ægteskaber, hvor manden er op i årene, og pigen er meget ung. Det vil faktisk, altså hovedoffret i den typiske situation, det er faktisk den pige, der bliver gift ind i et ægteskab, som hun ikke nødvendigvis selv ønsker. Hvorfor? Altså nu gengav jeg rigsrettens ord. Det er rigsretten, der jeg citerede. Frie Grønne går ikke ind for, at unge piger skal giftes med ældre mænd. Det tror jeg ikke, der er nogen, der gør her i Folketingssalen. Og jeg vil også bare sige, at det er vigtigt, at uanset hvor meget at Dansk Folkeparti forsøger at få det til at handle om det, så handler sagen jo om en minister, der har overtrådt loven. Som det har været fremme flere gange i debatten i dag, så havde ministeren alt mulighed for at adskille de par, der skulle adskilles. Så det her, det handler om en minister, der har overtrådt ministeransvarlighedsloven. Og det her rigsretten så er fældet dom. Thulesen Dahl, værsgo. Det handler ikke om, hvad jeg ville have debatten til at handle om. Det handlede bare om, at jeg forholdt mig til hr. Sikandar Siddiques ordførertal. Og der var der kun den problemstilling, at der var nogen, som i givet fald var blevet skilt ad, og så var de ofre. Så siger jeg, at hovedproblemet ikke, det tror jeg, de fleste andre herinde har været enige om. Hovedproblemet er, når det handler om de her tvangsægteskaber, at der er piger, der bliver gift ind sammen med ældre mænd, som de faktisk ikke bryder sig om. Og det var, jeg nævnte UNICEF og de udtalelser, der var fra deres side i forhold til den her problemstilling, som jo i den grad tager de her pigers parti i forhold til de her tvangsægteskaber. Det var bare derfor, jeg forsøgte at få lidt proportioner ind i, hvem der egentlig er ofre i de her sager. Hvorfor? Ingen skal tvinges ind i noget ægteskab overhovedet. Ingen skal tvinges ind i noget ægteskab. Men det er ikke det, det handler om i dag. Det er ikke det, det handler om. Det handler om, at en minister, der har haft magten, har overtrådt ministeransvarlighedsloven, rigsretten har dømt kollegaen, den eksminister, og vi skal i dag finde ud af, om ministeren og nu folketingsmedlem er værdig til at sidde i Folketinget. Det er det, det handler om. Hr. Peter Skov, Dansk Folkeparti. Jamen, hr. Sikandar Siddique kan jo sagtens sige, hvad det handler om i sin ordførertale. Det er jo helt legalt. Og det, der blev sagt i ordførertalen, det var jo, at det var helt vendt på hovedet i forhold til det, som de fleste måske herinde ser tingene. Og der kan man sige, der siger hr. Sikandar Siddique måske, hvad andre ikke tør sige. Det har vi jo set tidligere i udlændingedebatten. Der er nogen, der ikke tør sige i virkeligheden, hvad de mener måske. Det kunne jeg godt rose, hvis jeg skal det, hr. Sikandar Siddique, for at gøre nogle gange. Men så skal man jo så også bare lige gøre så klart, hvad det her betyder. For det betyder, når hr. Ole Birk Olesen for eksempel var inde på, at det var en 17-årig pige, og var det så galt og sådan noget. Det betyder jo i virkeligheden, at hun måske som 12- eller 13-årig er blevet tvangsgift, har fået barn. Og så kommer hun så til Danmark på et tidspunkt, hvor alle mulige politisk korrekte siger, nå ja, men hun er bare 17 år, det er ikke så galt. Jo, det er da galt. Tak. Er vi ikke enige om det? Ordfører, værsgo. Og det er en legitim diskussion at tage. Fordi alle de partier, der i dag har snakket om barnebrud, der har jeg siddet og tænkt hele aftenen, jamen definér lige barnebrud. Fordi i Danmark, der tillader man sex med, der er den seksuelle lav eller 15 år. Den er 15 år. Tillader vi så sex med børn, hvis det er definitionen af barnebrud. Og det er jo lige præcis derfor, at vi skal have den individuelle vurdering. Det vil sige, at der kan være en 17-årig, som er i et tvangsægteskab, som er tvunget ind i det, eller som er blevet tvunget ind i et ægteskab, da det var 13-14 år. Det er jo netop derfor, at vi ikke skal lave en kollektiv praksis og sige, at alle skal skilles ad. Det er jo lige præcis det, der er hovedargumentet i forhold til at sige, at vi bliver nødt til at gå ind og lave en individuel vurdering af de her par og se, er der nogen, der er blevet tvunget ind i det her ægteskab? Er der nogen, som er her imod sin vilje? Og så skal de selvfølgelig skille sig. Hr. Peter Skov.
Men jeg synes lige, at hr. Sikander Siddiq drejer lidt udenom det, der i virkeligheden var startindgangen fra hr. Sikander Siddiq, nemlig at vi har nogle piger, der er blevet gift, måske som 12- eller 13-årige, fået børn. De er ikke 15 år, de er 12-13-årige. Det er barnebrude. Det er det, vi taler om. For Inger Støjberg har gjort det rigtigt, og nu vil hr. Sikander Siddiq sammen med et kæmpe flertal i Folketinget til synlæderne kende fru Inger Støjberg uværdig. Det er jo det, det handler om. Er det i orden, tak, at blive gift som 12-13-årige, komme til Danmark, og så tak være her, som om ingenting var hent? Tak for det. Så er det hr. Sikander Siddiq. Værsgo. Jeg tror ikke, der er nogen herinde, der går ind for barnebruder. Jeg synes faktisk, det er usmageligt, at ordføreren siger, at et stort flertal herinde støtter sådan en holdning. Det synes jeg faktisk er usmageligt. Det her, det handler om, at man kunne beskytte de piger, der skulle beskyttes, ved at lave en individuel behandling. Og så kunne man overholde loven, og så kunne man stadig få opfyldt sit formål. Det gjorde man ikke. Det er sagens kerne, uanset hvor meget at Dansk Folkeparti forsøger at dreje det over på alt muligt andet. Tak til jer, Sikander Siddiq. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tør du lige af? Tak for det. Hr. Torsten Gejl. Alternativ. Tak, formand. Rigsretten har med dommerstemmerne 25-1 fundet bevis for, at fru Inger Støjberg har brudt ministeransvarsloven og har fundet overtrædelsen strafbar med fængsel. Derfor erklærer Alternativet fru Inger Støjberg uværdig til at sidde i Folketinget. Det er lidt trist, at den her sag er kommet til at handle så meget om barnebrude. Det er trist, at man overalt på de sociale medier skal beskyldes for at gå ind for ægteskaber mellem børn og ældre mænd, fordi man gerne vil have landets love overholdt. Derfor er vi i Alternativet tilfredse med, at det er rigsrettens soleklare dom, der står tydeligt tilbage. Det handler ikke om lovbrud. Det handler om lovbrud. Det handler ikke om barnebrud. Desværre er der nogle politiske partier, der virker til at være ligeglade med dommen, fordi de sympatiserer med fru Inger Støjberg rent politisk. Her mener jeg, man burde vise mere respekt for retsstatens grundprincipper. De er hævet over politisk uenighed eller opportunisme. Respekten for loven og rettens afgørelse er efter Alternativets mening forskellen mellem på en civilisation og den rene djunglelov. Når det er sagt, vil jeg også sige, at hele processen omkring undersøgelseskommissionen og beslutning om indledelse af rigsret blev en uskøn proces, præget af politisk strategi mere end kølig stillingtagen til det retslige sagen. Det er ikke hensigtsmæssigt, at et medlem af Folketinget kun skal anklages for at begå lovbrud, hvis et flertal af vedkommendes kolleger stemmer for det. Derfor synes vi i Alternativet, at vi skal overveje at oprette en forfatningsdomstol i Danmark, så vi kan være helt frie for tanker om partipolitik, når det gælder potentielt brud på ministeransvarsloven for eksempel. Jeg synes nemlig, at debatten i dag viser med al tydelighed, at der går politik, der går partipolitik i den her slags spørgsmål. Tak, formand. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Vi lurer sødes på i dag. Tak for det. Herre Jens Rode. KD. Jamen, så er vi jo i hvert fald to, der synes, at en forfatningsdomstol ville være sundt og godt for vores demokrati. Og hvis man er i tvivl om det, så kan man kigge til Tyskland. Det fungerer særdeles fremragende og giver en god beskyttelse af borgernes rettigheder. Og lad mig så i den forbindelse tage fru Pernille Vermunds ord op. Jeg har lovet hende. Hvorfor vi står her i dag? Vi står her i dag, fordi et blot flertal, en daværende regering, lod sig underkaste af den logik, der især hersker i Dansk Folkeparti, nemlig at målet helliger midlet.
Det er jo sagen i en nødskal. Og når man praktiserer den her, som jeg plejer at kalde den, Jean-Paul Sartre-logik, med at man må ikke skuffe Billancourt, og derfor skal man vende det blinde øje til og gøre det rigtige og fortælle hele historien, fordi man skal mobilisere masserne, og så efterfølgende ikke skuffe dem, ja, så fører det til en direkte konflikt med det liberale demokrati, og det fører til en direkte konflikt med retsstaten. Det er vel beskrevet i litteraturen. Det er vel beskrevet i den politiske verdenshistorie. Der kom allerede i 2015, 2016, 2017 adskillige advarsler fra nogle af os i hvert fald om, at den kultur, som kom til at herske i fru Inger Støjbergs ministerium, var vejen direkte til en potentiel tamilsag. Jeg husker godt de afvisninger, der kom fra adskillige ordfører, også i Venstre dengang, når advarslerne var der. Men ikke desto mindre, så står vi jo så her i dag. Og fordi vi står her i dag, synes jeg så også, at det må kalde på en vis selvransagelse nogle steder i Folketingssalen. Og om ikke selvransagelse, så kalder det under alle omstændigheder hos os alle sammen på den refleksion, hvad det vil sige, at målet ikke helliger midlet i et demokrati og i en retsstat. Og hvad det betyder for den udøvelse af magt, som vi alle sammen er en del af, hvad enten vi sidder som folketingsmedlemmer og lovgiver på andres vegne, eller man sidder med forvaltningsansvaret som minister. Retten har talt. Rettens dom er klokkeklar. På den baggrund kan man jo så i dag undre sig en lille smule over den debat, der har udfoldet sig her i Folketingssalen. For nogle gange har det jo nærmest lyttet som om, der slet ikke har været nogen ret, der har afsagt en kendelse, men at vi skulle have diskuteret, om det overhovedet var rimeligt at nedsætte en rigsret. At der overhovedet skulle have været en instrukskommission. Man må vel sige, at rigsrettens dom taget i betragtning, så er det en lidt underlig diskussion. Oven på dommen, som er klar og hård, og nogen ønsker at diskutere dommens hårdhed, det synes jeg heller ikke, man kan. Det er jo retten, der træffer den afgørelse. Men oven på det, så står vi med den grundlovsbundne opgave at skulle træffe beslutning om, hvorvidt fru Inger Støjberg er værdig til at sidde i Folketinget. Se, det kan man jo godt diskutere, om det var op til os. Men det er det jo nu engang, fordi det står i grundloven, at det skal vi. Og når man så står med sådan en magt til at gøre noget ved et andet menneske, så er det i min optik en forpligtelse, at man gør sig alle de overvejelser og prøver at finde alle de argumenter frem, man overhovedet kan, for at undlade at bruge sin magt. Altid. Og jeg har brugt, jeg tror, at min hustru kan bekræfte, virkelig mange timer på at prøve at finde argumenter for ikke at bruge den magt, der ligger i at erklære et andet folketingsmedlem uværdigt. Og jeg har det af håb til med at nå til den konklusion, at jeg ikke ser anden udvej end at stemme for, at fru Inger Støjberg ikke kan sidde i Folketinget
i resten af denne valgperiode, før end hun har udstået sin straf. Det er i høj grad nedtagelsen af dommen hos fru Inger Støjberg, men sådan set også hos de partier, som i hvert fald bejler meget kraftigt til fru Inger Støjbergs gunst, der gør, at jeg ikke ser anden udvej end at bruge den magt at stemme fru Inger Støjberg ud af Folketinget. Jeg hører til dem, der mener, at man skal gå virkelig langt for tilgivelsen. Og der er intet, der er utilgiveligt. For hvis noget er utilgiveligt, så kan vi aldrig blive sat fri. Men det kræver jo så også, at man anerkender rettens dom. At man anerkender, at man har brudt loven. Og lover, at det gør man ikke igen. Men ordene var anderledes. Både hos de partier, der støtter fru Inger Støjberg, og hos fru Inger Støjberg, nemlig, at hun gjorde det rigtige, og hun skal gøre det igen. Og så er vi tilbage ved den Jean-Paul Sartre-logik, som jeg nævnte i min indledning, at det kan vi ikke have i et retssamfund. Det kan vi ikke have i et demokrati. Og hvis man mener sig berettiget til at bryde loven igen, efter at en rigsret har vurderet, at der var tale om endda en ganske alvorlig forbrydelse, eller en alvorlig handling, ja, så kan man ikke lovgive for andre. Og med disse ord, tak for ordet, herr formand. Der er et par kort bemærkninger. Først er det fru Pernille Vermund, Nye Borgerlige. Tak for det. Nu er det jo sådan, at man godt både kan respektere dommen og sige, det viste sig så, at det her, det var i strid med loven. Men så også efterfølgende sige, hvad er det for en handling, som ministeren er dømt for? Det er jo også det, vi skal forholde os til i dag. Er det en handling, der gør ministeren eller den tidligere minister uværdig i befolkningens øjne? Det mener vi ikke, det er i Nye Borgerlige. Vi respekterer dommen, men vi mener ikke, at handlingen, altså det at sige, vi skal ikke have barnebrud på dansk lov, jeg gør alt, hvad jeg kan for at beskytte de her piger, den gør ikke fru Inger Støjberg til uværdig. Og man kan også samtidig sige, hvis lovgivningen så er sådan, at vi ikke i dag har hjemmel til, uden partshøring, at adskille parerne, så må vi lave loven om. Og når det for os er vigtigt, at der ikke er en partshøring, så er det jo fordi, vi her taler om nogle mennesker, der kommer med et værdisæt, som jo accepterer barnebrude. Altså et værdisæt, hvor man kommer fra en kultur, hvor barnebrude er normen. Og derfor kan man jo ikke spørge manden, vil du gerne beholde retten til at have din barnebrud, uden at man forventer et ja. Men det bliver jo igen en politisk diskussion. Og nu er det jo sagt rigtig mange gange heroppe fra Folketingets talerstol i dag, der er jo ikke nogen, der er tilhænger af barnebrude, eller at nogen er sammen med en anden ved tvang. Der er ingen, der er interesseret i. Der er også flere ordførende, der har beskrevet, hvordan loven og hvordan reglerne i realiteten er, og hvilke muligheder loven giver allerede i dag. Og havde ministeren holdt sig inden for den lovgivning og taget hånd om sagen inden for de rammer, så havde vi jo ikke stået her i dag. Og det er sagens kerne, at det, der så faldet en dom om, og den dom kan vi jo ikke diskutere, jo, det kan vi godt, men det tilkommer ikke i mine øjne os at tage en vurdering af dommens alvorlighed, eller hvad ved jeg. Det er en dom, som er klokkeklar, der er udmålt en straf. Den straf er fængselsstraf. Og det gør jo så, at vi står med den diskussion, vi har her i dag. Tak. Fru Pernille Vermund, værsgo. For os er det ikke afgørende at diskutere dommen, fordi dommen er, som den er. Det må vi anerkende, det gør vi også i Nye Borgerlige. En minister må ikke bryde loven, sådan er det. Det, vi taler om, det er den handling, som er begået, som medfører dommen. Er det en handling, som gør det gældende, pågældende folketingsmedlem uværdigt til at sidde i Folketinget i vores øjne? Og nej, det er det ikke.
Jeg ville faktisk gå så langt, at jeg ville sige, hvis fru Inger Støjberg dengang havde brudt loven ved at fastholde, at barnebrude skulle være sammen med deres voksne mænd, så ville jeg sige, så var hun uværdig til at sidde i Folketinget. Jens Rode, værsgo. Men det, uanset hvordan fru Pernille Vermund vender og drejer det, så blander fru Pernille Vermund jura og politik sammen. Fordi, hvis meningen og hensigten klarer et bestemt politisk formål, som fru Pernille Vermund deler, ja, så er handlingen i orden. Så har ministeren faktisk pligt til at gøre det, hører jeg endda. Men så bryder ministeren loven. Tak. Og det er det, vi diskuterer her i dag. Hr. Christian Tusinddal. Det fremgår af Rigsrettens afgørelse sidste mandag, at det alene tilkommer Folketinget at afgøre, om noget skal i Rigsretten, eller det skal løses ved hjælp af en politisk afgørelse, en næse eller et ministerprogram osv. Og det står ganske klart i Rigsrettens afgørelse. Hvordan vil hr. Jens Rode med det sikre, at der sker ligebehandling af ministers gerninger, så to minister, der hver overtræder ministeransvarlighedsloven, de også risikerer at ifalde den samme straf? Ordfører? Jamen i det øjeblik, at sagen går videre til en undersøgelseskommission, en granskningskommission, en efterfølgende rigsret, så kan jeg ikke sikre noget som helst, fordi så er det ud af mine hænder. Og det er jo hele meningen med det. Det er vel også derfor, vi har en granskningskommission om minksagen, hr. Christian Tusinddal. Hr. Christian Tusinddal? Jo, men vi er enige om, at der har været nu to rigsretssager på over 100 år. Altså seks i alt, der har været for en rigsret. Langt de fleste sager, hvor vi er enige om her, eller mange af os er enige om, at minister har overtrådt ministeransvarlighedsloven, løses jo på anden vis. Og som jeg har sagt flere gange under dagens debat, så handler det jo om, at minister får en næse, eller at minister må gå af i nogle år, og så komme tilbage til ministergerningen. Så er der nogle ganske få situationer, det handler tilfældigvis altid om udlændingepolitik her, i hvert fald de sidste 100 år, ikke? At udlændingepolitik, så går man i rigsretten. Kan Jens Rode ikke godt se, at det betyder, at to minister, der overtræder samme regelsæt, de i virkeligheden får to vidt forskellige straf? Tak for det. Ordfører, værsgo. Men er det så derfor, at Dansk Folkeparti og Venstre og andre partier på et borgerforslag har stemt for, inden der overhovedet har været nogen færdiggørelse af kommissionen omkring hele sagen om mink, på forhånd har besluttet sig for, at statsministeren skal få en rigsret? Sådan kunne man også vende det om. Så er det her René Christensen, Dansk Folkeparti. Ja, tak. Da jeg sad og lyttede til ordførerens tale, så kom jeg frem til, at det, som ordføreren sagde, det er jo, at det, vi skal diskutere i dag, det er jo, om fru Inger Støjberg er værdig til at fortsætte sit arbejde her i Folketingssalen. En af de argumenter, som ordføreren brugte, var jo, at da dommen var afsagt, der sagde ministeren ikke undskyld, ministeren trak ikke noget tilbage, men ministeren stod ved det, som ministeren tidligere gjort, altså Inger Støjberg, da hun var minister. Er det ikke rigtigt forstået, at det er sådan, det er også det, der ligger til grund for, at man fra Kristendemokraterne træffer den beslutning, man gør i dag, og vurderer, at Inger Støjberg ikke er værdig, fordi man ikke har trukket det tilbage? Ordfører? Jamen, der er jo mange overvejelser i den her forbindelse. Det er jo ikke sådan, at man bare lige trækker noget ud af skuffen. Det har jeg i hvert fald ikke været i stand til, og derfor brugte jeg også temmelig lang tid på at have de her overvejelser. Og som sagt, så hører jeg til dem, som mener, at man skal gøre alt, hvad man kan for at finde de argumenter, der gælder for ikke at bruge magt over for et andet menneske, når man har den. Og så må man så stille sig selv det spørgsmål, efterlader den gældende situation, det samlede billede, en med en mulighed for ikke at bruge den magt. Og der er resonemanget her, at det gjorde det ikke. Og dertil talte også, ja, at fru Inger Støjberg sagde, at hun ville gøre det igen. Men det kan man ikke. Man kan ikke bryde loven, hvis man vil lave love for andre, bevidst i hvert fald. Herre René Christensen, værsgo. Det, der så bare undrer, når man sidder og hører på det, fordi jeg havde hørt rigtigt, det er jo, at for få dage siden, der kunne ordførerens parti jo indgå, hvad hedder det, finansaftale med regeringen, og man har tillid til regeringen, som politisk set siger, politisk
der gjorde Inger Støjberg det rigtige ved at adskille unge asylpar. Det har vi hørt her fra Folketingets talerstol, at det står regeringen stadigvæk ved, selvom at man nu vil stemme for, at fru Inger Støjberg ikke er værdig til at sidde i Folketinget, selvom man politisk set mener, det var rigtigt, man gjorde. Hvordan i alverden kan ordføreren stå på Folketingets talerstol og have mistillid til Inger Støjberg og tillid til regeringen? Ja, jeg troede. Undskyld mig, vi har også lige indgået en boligaftale, hvor Dansk Folkeparti er med, og hvor andre borgerlige partier ikke er med. Det kan jeg da godt, selvom jeg ikke under nogen omstændigheder har tillid til den udlændingepolitik, som Dansk Folkeparti står med. Altså undskyld mig, det spørgsmål giver jo ikke nogen mening overhovedet. At vi laver en finanslovsaftale med regeringen, har det intet med fru Inger Støjberg at gøre, og den dom, der er faldet i rigsretten. Tak til Hans Rode. Der er ikke flere kort bemærkninger. Efter lidt aftryk, så er vi igennem ordførerrækken, men der er privatister, som har bedt om ordet. Og vi starter med fru Pia Kjærsgaard, og nu er vi nede på en taletid på 5 minutter. Ja. Jeg har været her længe. Snart 38 år, og der har været helt traditionelle folketingsdage med lovbehandling, afstemninger, samråd, skriftlige spørgsmål, mundtlige spørgsmål, politiske diskussioner, delt os på tværs af anskuelser. Sådan skal det være. Og det har været langt, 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 langt de fleste dage. Men der har også været et par gange, hvor det har været anderledes. Som i dag, særligt som i dag, hvor vi stemmer om et andet folketingsmedlems værdighed. Og jeg kan godt forstå, at det har trukket længe ud, fordi det er en vigtig, alvorlig og ikke for nogen nem beslutning. Det skal vi jo efter grundloven. Sådan må det være. Siden 1953 har der været 8 sager. Det er nummer 3, som jeg er med til. I 1984, der stod jeg der i Grebningen og ventede på at blive godkendt som folketingsmedlem, da det høje ting kaldte Mogens Glistrup uværdig. Det var med 128 stemmer mod, 22 for, 29 undlod. Sådan var det dengang. Og jeg føler virkelig anledning til i dag at fremhæve en tidligere kollega, hr. Preben Lilhjelm, som jeg husker meget tydeligt fra Venstresocialisterne, som jeg respekterede på mange områder, ikke på de politiske områder, men for grundighed, saglighed og respekt over for retssystemet. Og der må jeg bare sige, at i dag, der er fru Inger Støjberg kommet i bad standing. Det er ikke så godt. Ser man også andre steder i samfundet, og nu ser man det her i Folketinget. Man bliver smidt ud, og der vil jeg godt fremhæve, hvad hr. Preben Wilhjelm på det tidspunkt omkring Mogens Glistrup sagde. Han sagde mange kloge ting, synes jeg. Og jeg har selvfølgelig slået det op her i Folketinget, eller i Folketingets forhandlinger, fordi jeg fandt, at det var væsentligt i forhold til denne dag. Han var ret genstridig, hr. Preben Wilhjelm, af selve udvalget for valgsprøvelse. Og han gav sig i kast med en argumentation for, at Mogens Glistrup skulle kunne forblive i Folketinget. Og det til trods for, som jeg også sagde i en kort bemærkning, at han var virkelig rygende uenig i Mogens Glistrups politiske synspunkter og politik. Og det redegjorde han også for i allerhøjeste grad. Men hans argument for, at man ikke kunne kendes uværdig, synes jeg var saglige argumenter. At i en politisk sag ikke skulle være dengang VS, konservativ eller Socialdemokratiet, der skulle vurdere, om Mogens Glistrup var værdig til at sidde i Folketinget, men derimod Mogens Glistrup og Fremskridtspartiets vælgere. Man kan pege på, at i spørgsmål om udelukkelse af et medlem af Folketinget er fra et demokratisk synspunkt, om det er så vigtigt, at der må stilles krav til udelukkelseskriterierne, som sikrer imod vilkårlighed, partipolitisk misbrug, chikane, politisk forfølgelse eller en anden form for forskelsbehandling. Og man i forhold hertil måtte konkludere, at hensynet til et upræcist, for det er det, og det kan vi også høre her i dag, som Folketingets værdighed er helt underordnet betydning. Helt underordnet betydning. Jeg sad her også med tamilsagen. Der var jeg faktisk ordfører på det forslag, som også skulle
kende hr. Min Hansen uværdig til Folketinget. Det var lidt det samme, men trods alt var der langt flere folketingsmedlemmer, som synes, at det skulle man altså ikke blande sig i. Der var stadigvæk en værdighedsklausul. I dag synes jeg, at der er alt for få, som har det samme synspunkt. Faktisk kun Nye Borgerlige, han er altså Carter, kan jeg forstå, og Dansk Folkeparti. Og det synes jeg simpelthen er alt for få i forhold til denne her debat og det, der skal ske. Jeg synes, at argumenterne fra dengang fortjener at se dagens lys igen. Det synes jeg virkelig. Dengang mod hr. Nien Hansen var det, og jeg synes, det har været bemærkelsesværdigt, 105 for, 45 imod, 2 for eller imod og 27 fraværende. Det var en anderledes debat. Så må jeg altså sige, at i dag har det i hvert fald været sådan, så folketingsmedlemmerne har taget ordet som ordfører. Det gjorde man ikke dengang. Der var det nærmest upassende. Det kan også være, at der er nogen, der stadigvæk synes udenfor, der sidder og kommenterer det her, at det er upassende. Men jeg synes, det er godt, at vi under alle omstændigheder har haft alle ordfører op og har taget debatten. Men jeg mener bare, at i forhold til, om vi i Folketinget ikke skulle have så meget tillid til vælgerne, at vi overlader til dem at afgøre, om fru Inger Støjberg er værdig til at sidde i Folketinget. Kan vi overhovedet tillade os at dømme en person ude, som vælgerne har besluttet at lade sig repræsentere af? Det mener jeg ganske afgjort ikke. Der er nogen, vi skal dømme ude, ja vel, voldsmænd eller mordere, naturligvis. Men jeg synes, i denne her sag, hvor hver enkelt tager stilling, der burde vi naturligvis kende fru Inger Støjberg værdig. Og jeg kan kun sige, at jeg forventer, at fru Inger Støjberg vil blive genvalgt med et meget stort tak. Flertal til næste folketingsvalg. Så tak, jeg kan bare sige, lev med det. Tak. Det er en kort bemærkning, fru Pia Kærsgaard. Det er en kort bemærkning til fru Rosa Lund. Tak for det. Og tak til fru Pia Kærsgaard for det historiske rids. Jeg synes nu, at vi i Enhedslisten i hvert fald har forsøgt at fremføre præcis de argumenter, som tidligere folketingsmedlem for VS, hr. Preben William, fremført i Glistrup-sagen. Så skal jeg bare have fru Pia Kærsgaard til at bekræfte, om det ikke er korrekt, at hr. Preben William har udtalt til Dagbladet Information den 16. december, at han også ville erklære fru Inger Støjberg for uværdig. Hans argumentation er præcis det samme som Enhedslistens. Det var nemlig ikke offentligt kendt for vælgerne, hvad dommen i fru Inger Støjbergs sag ville være. Fru Pia Kærsgaard. Jeg går ikke klins med dommen. Det er ikke det, jeg gør. Og det har jeg bevidst undladt i denne her debat. Jeg tager stilling til værdighedsspørgsmålet. Jeg var chokeret, og det tror jeg, enhver kunne se efterfølgende, fordi jeg sad den dag i rigsretten, og jeg var dybt chokeret. Det var jeg. Men okay, en dom 25-1, det kan man ikke sige, at det bliver man nødt til at tage til efterretning. Der, hvor jeg måske kan sige, at jeg synes, strafudmålingen synes jeg var højst mærkværdig, og den var jo også i alle retninger, lige fra at blive frifundet til bøde og så videre. Men sådan er det, og det er ikke det, jeg tager stilling til overhovedet. Så kan det godt være, at hr. Preben William, jeg har ikke set det, men uden for det her hus har sagt noget andet. Jeg forholder mig bare til, hvad der er sagt fra denne her talerstol. Rosa Lund. Jeg forholder mig heller ikke til strafudmålingen overhovedet. Det er jo op til rigsretten. Det er derfor, vi har nedsat det. Nu var det bare fru Pia Kærsgaard selv, som fremhævede hr. Preben William fra Venstresocialisterne. Og så er det da bare dejligt, at jeg kan opløse fru Pia Kærsgaard, at han har udtalt, at han ikke på grund af strafudmålingen, men netop på grund af værdighedsspørgsmålet, hvor vælgerne jo ikke kendte til, at der vil blive nedsat en kommission, og der vil falde en dom i rigsret, også ville have dømt tak. Fru Inger Støjberg uværdigt. Så er det fru Pia Kærsgaard. Værsgo. Altså, denne her sag har været kendt i årevis. Lige fra 15-16 og op til, at rigsretten talte. Jeg mener ikke, at der er nogen uden for det her hus, som kan være ukendt med, at der ville være en rigsretssag. Jeg talte også, jeg kom så til at sige lidt forkert, et forståelsespapir. Det stod ikke i forståelsespapiret. Men det var helt klart en aftale, blandt andet fra fru Rosa Lunds parti, i forhold til den socialdemokratiske regering, at det her skulle vi altså gøre noget ved. Sådan var det. Og det synes jeg simpelthen ikke er i orden. Og jeg må stadigvæk sige, at i forhold til værdighedsspørgsmålet, der gør vi hver enkelt op med os selv. Tak. Og jeg mener helt klart, at fru Inger Støjberg er værdig. Det mener Enhedslisten og andre så ikke. Fru Lisbeth Bech-Nielsen, SF.
Bare lige for at gøre den med herr Preben Wilhelm færdig, fordi at han er en meget, meget klog mand. Og han fremhævede jo netop i det interview, der blev givet den 16. december, at sagen mod Støjberg netop var en undtagelse fra hans principielle og generelle syn på, at værdighed det bliver afgjort mellem vælgerne og folketingskandidater eller folketingsmedlemmer. Og han sagde, at netop, som for Rosa Lund også var inde på, at det var fordi, at man ikke har kendt til skyldspørgsmålet, da der var en dom. Det er det ene. Det andet er, jeg har faktisk meget respekt for fru Pia Kjærsgaard på mange områder, men jeg synes ikke, det er rimeligt at stå på Folketingets talerstol og sige, at der var en aftale om, at der skulle nedsættes en rigsretssag. Det er simpelthen ikke rigtigt, og det er så pænt, jeg kan sige det. Der var en aftale om, at vi vil nedsætte en kommissionsundersøgelse, for det var det eneste værktøj, vi havde, efter et politisk flertal havde holdt hånden over tydelige, åbenlyse ulovligheder tak. Igennem flere år. Fru Pia Kjærsgaard. Okay, altså jeg tror ikke, at der er nogen, der er i tvivl om, at når flertallet ville vende, hvad de gjorde ved det her folketingsvalg, og så ville vi ende, hvor vi gjorde, og det har vi så også gjort. Og jeg beklager jo egentlig, må man så sige, at herr Preben Wilhjelm ikke stadigvæk er medlem af Folketinget, for så vil jeg have taget diskussionen med ham herinde. Jeg har ikke set det interview, jeg er uenig. Men under alle omstændigheder, så synes jeg, at det, der blev sagt dengang, står så klinkende klart. Jeg kan ikke sige, om herr Preben Wilhjelm har ændret synspunkt, det er op til ham, men jeg siger bare, hvad der blev sagt dengang, og det var for mig meget, meget væsentligt, og det er jeg fuldstændig enig i. Lisbeth Bech-Nielsen. Men det er jo selvfølgelig helt i orden ikke at have set det interview, men han klargør bare, at normalt så er hans generelle syn på, at værdighed må afgøres mellem vælgerne. Og det er også derfor, jeg ikke har hørt det eneste parti herinde sige, at man vil nægte fru Inger Støjberg adgang til parlamentet igen, skulle hun genopstille. Det tror jeg, alle partier har sagt ja, for så er det et spørgsmål mellem fru Inger Støjberg og vælgerne. Det er det andet, eller det er det ene, og det andet netop med rigsretssagen. Jeg synes, det er meget afgørende at få det klarlagt her, at det var der ingen aftale om. Kommissionsundersøgelsen var det eneste værktøj, vi havde. Fru Pia Kjærsgaard. Jo, men fru Inger Støjberg kan så genopstille om 2 måneder, 3 måneder, om halvandet år. Og så bliver fru Inger Støjberg kendt værdig. Altså kan fru Lisbeth Bech-Poulsen og andre ikke se, at det er diffust. Fuldstændig diffust. At man så kan sige, ok, du må godt sidde herinde om 2 måneder, men du må ikke lige sidde her på nuværende tidspunkt. Stadigvæk med det stemmetal, som fru Inger Støjberg fik, synes jeg, det er meget diffust, så jeg er lodret uenig. Fru Zenia Stampe, Radikale Venstre. Jeg skal høre, om fru Pia Kjærsgaard er enig med sin formand, hr. Christian Thulesen Dahl, om at loven selvfølgelig skal holdes, uanset hvad man mener om den, og at det så også betyder, at de her asylpar, de skulle parthøres. Jamen, jeg har ikke på noget tidspunkt, og det har jeg bestræbt mig på, ikke at sætte spørgsmålstegn ved den dom, der faldt. Det er ikke det drejer sig om overhovedet. For mig er det værdighed i Folketinget, og det var derfor, jeg forholdt mig fuldstændig til det i min tale, helt bevidst. Husker jeg Stamme? Jamen, jeg kunne så bare godt tænke mig at høre, om fru Pia Kjærsgaard mener, at det er i orden, at en minister bryder loven. For det synes jeg, vi har hørt flere fra fru Pia Kjærsgaards parti udtryk i dag. Altså, at nogle gange, så må moralen altså komme over loven, hvis loven er forkert. Så derfor så vil jeg bare gerne høre, mener fru Pia Kjærsgaard, at en minister nogensinde må bryde loven med åbne øjne? Nej, det synes jeg ikke. Og det synes jeg heller ikke, når det gælder andre tilfælde, der har været fremdraget her i dag, hr. Mogens Jensen, hr. Morten Bødskov. Nej, det synes jeg ikke. Og nu fru Inger Støjberg. Nej, det synes jeg overhovedet ikke. Karina Lorentzen har SF. Jamen, nu følte jeg mig også kaldet til at tage ordet, og det var egentlig fordi fru Pia Kjærsgaard sagde, at med det stemmetal, fru Inger Støjberg har, så måtte man lade forstå, at så var man stadigvæk værdig til at sidde i Folketinget. Jeg håber, at jeg hører forkert. Fordi det er i hvert fald ikke en af de begrundelser, jeg kan læse mig frem til, indgår i grundlovens bedømmelse af værdighed. Hvorfor? Nej, men det fremgår jo så af den enkeltes standpunkt og synspunkt i denne her sag. Og det er stadigvæk det, der er så væsentligt for mig, at vi som hver enkelt folketingsmedlem tager stilling til det her. Og ja, altså, jeg må nok sige, at med det stemmetal og med det kendskab, som jeg er ret overbevist om, at danskerne har til denne her sag, der synes jeg, det er meget, meget svært bare at sige væk. Duer ikke bad standing. Karine Lorentzen Dehnhardt. Jamen, nu er det jo sådan, at jeg
også har været på jagt i gamle skrifter, blandt andet for Mogens Glistrup. Og der står der jo i Max Sørensen, som er professor, hans udlægning af grundloven, som er noget af det, man læner sig op af, at det kan for eksempel tænkes, at en lovovertrædelse er begået for at fremme visse lokale interesser, og at vælgerne i den pågældende kreds for eksempel bedømmer forholdet med nogen sympati. Det er dog irrelevant i det grundlovens paragraf 30 henviser til, hvad der er i almindeligt omdømme. Tak. Det vil sige, at den offentlige mening er gældende. Fru Pia Kjærsgaard. Så kan det vel ikke bruges her? Jo, det kan det godt, fordi jeg tror egentlig, det der med almindeligt omdømme, altså hvis man går en tur, det behøver ikke bare være, at jeg har sund, men jeg tror faktisk, hvis man går en tur på Strøget eller andre steder, eller bare lige uden for Christiansborg, og tager sådan en meget uvildig, kan man sige, partshøring i forhold til den danske befolkning, og siger til herre fru Jensen, og man kan tale med rigtig mange af dem, og siger til dem, synes du, fru Inger Støjberg, er værdig efter det her til at sidde i Folketinget? Så tror jeg nogenlunde godt, jeg ved, hvordan det danske folk står i denne her sag. Jeg kan ikke dokumentere det, tak, men det er helt klart min holdning. Tak til fru Pia Kjærsgaard. Ikke flere kort bemærkninger. Og vi går videre med hr. Peter Skov, Dansk Folkeparti. Vi skal lige have lidt mere ro i salen. Der er stadigvæk forhandlinger. Værsgo, hr. Peter Skov. Tak for det. I dag der skal vi stemme om en god kollega, om at fjerne en god kollegas levebrød og underkende hendes folkelige og velfunderede mandat. Det skal vi lige om lidt. Man kan i den grad debattere, om det er demokratisk acceptabelt, at et flertal i Folketinget kan fjerne et andet medlemsmandat via en simpel afstemning. Fordi de nu er uenige i hendes holdninger og handlinger. Men det er jo alle omstændigheder det, der formentlig kommer til at ske i dag. Nuvel, selvfølgelig har rigsretten talt, det ved vi alle sammen, og hvor meget jeg end er uenig i dommen, så må vi selvfølgelig acceptere den. Herunder også den siddende statsminister, der forhåbentlig snart kan forvente måske helt den samme type behandling og dom for hendes adfærd under minkskandalen, men det vender jeg lige tilbage til senere. Fru Inger Støjberg valgte i sin tid at udsende en pressemeddelelse, i øvrigt med Dansk Folkepartis fulde støtte. Den gik ud på at bede om at få alle ældre mænd adskilt fra deres barnebrude. Det blev hun så dømt for. Selvom hun af sine embedsmænd var blevet forklaret, at der ville blive sagsbehandlet individuelt, hvilket fru Inger Støjberg så ikke modsatte sig. Allerede her må jeg konstatere, at dommen synes at være urimelig hård i forhold til fru Inger Støjberg. Men det vigtigste er måske i virkeligheden hele princippet omkring dommen. Fordi princippet og præmissen er jo, at vi i Danmark skal indordne sig under sharia-lov, det vil sige islamiske giftermål. For den ægteskabslovgivning, vi kender i Danmark, er jo fuldstændig klar. Man kan ikke gifte sig, før man er fyldt 18 år. Så de muslimske par, der i øvrigt aldrig skulle være kommet til Danmark, men det er en anden historie, ja, de skulle måske være blevet i deres nærområder og have kørt deres liv efter den lovgivning, der gælder i deres nærområde. Og ikke komme til Danmark og rage uklar, om man så må sige, med dansk lovgivning. For det var det, der skete. Og jeg mener, det altid bør være barnets tarv, der er det vigtige her. Og det er altid sådan, at det er dansk lovgivning, der gælder i Danmark, når vi befinder os her. Og der er det altså ikke en ældre muslimsk mands lyst til en yngre muslimsk barnebrud, der er i højsædet. Og det nytter ikke, at et flertal i Folketinget dømmer fru Inger Støjberg uværdig til at sidde herinde, mens man belejligt kigger den anden vej, hver gang vi i Danmark tvinges til at slå knuder på vores normer og vores værdier,
fordi man fra et flertals side herinde sætter internationale konventioners forkærlighed for migranternes tarv over dansk lovgivning og dansk kultur. Det kan man ikke være bekendt, som I slet ikke være bekendt. Kernen i Støjberg-sagen er i min optik ikke, om en dansk integrationsminister må adskille par, hvor pigerne er mindreårige ifølge dansk lovgivning, men derimod, at det må en dansk integrationsminister tilsyneladende ikke, ifølge internationale konventioner i hvert fald. Det er det, der er det totalt uacceptable. Og skulle lovgrundlaget stadigvæk være skævt i fremtiden, og det er der meget, der tyder på, og derved i de her ældre mænds favør, og ikke barnmodets favør, ja, så bør den siddende til enhver tid integrationsminister straks få rettet op på den misære, så tilsvarende skandaler aldrig gentager sig. Og det bør et flertal herinde være voksne nok til at sørge for. Så kernen i den her sag, det er, om fru Inger Støjberg er værdig til at sidde i Folketinget ud fra det mandat, som fru Inger Støjberg har, og den gerning, som fru Inger Støjberg begik som minister. Og der mener jeg, at kernen er, at hun og ministeren på det tidspunkt havde opbakning fra Folketingets side til at gøre det, man skulle. Det var nærmest et krav, at man skulle gøre, som fru Inger Støjberg gjorde. Til sidst vil jeg komme med en personlig hilsen til fru Inger Støjberg. Jeg håber på, at vi ikke har set det sidste til fru Inger Støjberg i dansk politik, uanset afstemningen i dag. Og jeg håber på, at fru Inger Støjberg vælger at søge genvalg til Folketinget, og håber på, at det flertal herinde, så trods alt, hvis det sker, og fru Inger Støjberg bliver valgt, så vil acceptere, at man kan få lov til at være folketingsmedlem, når man valgte vælgerne. Der er ikke nogen kort bemærkninger, så tak for det. Så går vi videre til hr. Simon Emil Amitsbøl-Bille. Vil du lige søge af, Peter? Per, vil du lige søge af? Vil du tænde af? Tak for det. Værsgo. I dag står vi over for både en svær og en enkel beslutning. Det er jo en svær beslutning at skulle træffe en beslutning om at kende en kollega her i Folketinget for uværdig. Men på den anden side er det også en enkel beslutning, da vi her taler om den tredje minister, der er blevet kendt skyldig ved rigsretten i 172 år. Og at dommen endda er ubetinget fængsel. Da jeg var økonomi- og indenrigsminister, stod jeg i spidsen for at lave et nyt sæt regler i forhold til kommunalbestyrelsesmedlemmer og regionsrådsmedlemmers valgbarhed. Vi kom frem til, at både ubetinget, men faktisk også betinget fængsel, skulle medføre, at man tabte sin valgbarhed til de lokale og kommunale råd. Tre ting i den forbindelse. For det første, så kan det jo virkelig et pudsigt i dag, at aftalen i virkeligheden var inspireret af Dansk Folkeparti, der havde et ønske om, at vi gjorde noget ved området. For det andet, var fru Inger Støjberg minister i den regering, der fremsatte lovforslaget. Og for det tredje var det et enigt folketing fra væg til væg, der stemte reglerne igennem. Og derfor synes jeg også, at det er svært at komme frem til noget andet end uværdig i dag. For man ville ikke kunne fortænke folk uden for tinget, at få en fornemmelse af, at vi lidt havde det som grisene i George Orwells general Napoleon, der først sagde, at alle dyr var lige, men senere tilføjede, at nogle dyr er mere lige end andre, hvis vi tillod os at smide kommunalbestyrelsesmedlemmer og regionsrådsmedlemmer ud, men på samme grundlag synes, at man da bare kunne fortsætte i Folketinget. Det, hvis vi ser på det i forhold til straffen. Hvis vi nu også skulle se på det i forhold til handling, så er det jo sådan, at en ministers fremmeste opgave, en af dem,
er at være lovens vogter. Den, der sikrer, at tingene sker på lovens grund. Og her har vi altså tale om, at den, der skulle sørge for, at der var lovmedholdelighed, sørgede for det modsatte. Den, der skulle beskytte loven, brød den. Og det gør jo handlingen særlig alvorlig, og igen må det føre til, at man ender i uværdighed. Jeg synes også, at der er et tredje element, som fører i den retning. Og det er, at vi her har tale om en dømt, der siger, at hun har tænkt sig at gøre det igen. Der er ingen fortrydelse, der er ingen anger, der er ingen medgivelse af, at dommen er rimelig efter dansk lov, og derfor skal holdes, og man ikke gør det igen. Alle tre ting fører frem til, at vi desværre må kende fru Inger Støjberg uværdig til at være medlem af dette høje ting i dag. Det er enkelt at komme frem til, men det er svært at udføre, fordi det selvfølgelig har nogle personlige konsekvenser for den, som det går ud over. Men jeg støtter beslutningsforslaget. Der er en kort bemærkning til hr. Christian Tulsendal, Dansk Folkeparti. Ja, tak for det. Jeg har prøvet også undervejs her i løbet af eftermiddagens debat at stille nogle spørgsmål, der sådan skal lede lidt fremad i forhold til, hvordan vi i virkeligheden sikrer, at der er lighed for loven. Og nu tager jeg ordet, fordi hr. Simon Emil Ammitzbøl-Bille lige præcis kom ind på det der med lighed for loven. Det var det med grisene, tror jeg. Men altså, hvordan sikrer vi så det, når nu vi ved, vi har en situation, hvor 90 mandater jo afgør, om der rejses en rigsretssag, når en minister har brudt ministeransvarlighedsloven. Altså, den vilkårlighed, der ligger i, hvornår man gør det, eller hvornår man vælger at gå en helt anden vej. Altså, Rigsrevisionen siger jo selv, at det er jo Folketinget, der afgør, om noget bliver politisk afhandlet, eller noget skal i rigsret. Kan Simon Emil Ammitzbøl-Bille erkende, at her har vi et reelt problem i forhold til, hvordan vi så netop sikrer den lighed, som hr. Bille taler for? Hvorfor? Det er klart, at nogle forbrydelser klares tidligere i forløbet, mens andre ikke gør. Hr. Christian Tulsendal har jo, jeg har taget listen med, anciennitet som nummer 6 her i tinget, så han kender jo reglerne sikkert bedre end de fleste andre. Og man må sige, at i de tilfælde, hvor sagen bliver rejst, og hvor der er en sag, så bliver man jo dømt efter fuldstændig de samme principper. Det håber jeg ikke, der er blevet stillet spørgsmålstegn ved. Heller ikke, selvom Dansk Folkeparti jo forudså, at det ville ende med frikendelse. Og nu endte det jo faktisk med dom. Hr. Christian Tulsendal. Jo, men det er jo ikke helt det, jeg spørger om, fordi vi har jo ikke, altså det er jo, andre har jo været inde på det der med, om man skulle prøve at have en uafhængig instans, som så vurderede en ministers overtrædelse af ministeransvarlighedsloven i forhold til, hvad skal der så ske? Og det der er problemet her, det er jo, at det er jo os som kolleger, der vælger, om vi kan finde 90 mandater for at rejse en rigsretssag, og så ved vi også, før et valg, der kan der være 90 mandater for det ene, efter et valg kan der være 90 mandater for det andet, så det bliver jo en vilkårlighed i forhold til dem, som så vælger at måske bare gå af, eller tage imod en næse, og så i virkeligheden støtte sig af at have et flertal bag sig for, at der ikke sker noget videre, men som hvis den var gået videre, så måske var ind i den samme suppedas i forhold til en rigsretsdom. Ordfører, værsgo. Personligt ville jeg ikke have noget imod, at der var en mere uafhængig instans end forfatningsdomstol eller lignende, men det er jo en lidt større diskussion at tage op. Jeg synes, det vigtigste er her, at beviserne er blevet bedømt. Fru Inger Støjberg var skyldig. Hun er idømt fængsel. Selv hvis man tog de politiske dommere ud, så ved vi, at højesteretsdommerne har dømt fru Inger Støjberg skyldig enten alle eller alle minus en. Så det er en ret klar dom. Hr. Peter Skorp, Dansk Folkeparti. Nå, men jeg kan ikke lade være lige at spørge hr. Simon Emil Ammitzbøl. Det er jo ikke så tit, hr. Simon Emil Ammitzbøl på talerstolen længere herinde, og det er altid hyggeligt. Men jeg kan ikke lade være at spørge i forhold til det med valgbarhedsdelen, som blev nævnt for vores byrådsmedlemmer og regionsrådsmedlemmer rundt omkring i landet. Er der ikke det helt særegne ved den her sag? Det er også derfor, vi diskuterer den her inde i Folketinget, på den måde, vi gør, at det er Folketinget, der i virkeligheden er politi og anklagemyndighed i sagen. Altså, at det er en dybt politisk sag, forstået på den måde, at det er et flertal i Folketinget, der vælger at rejse sagen. Hvorfor? Jeg bryder mig ikke om Dansk Folkepartis manipulationsforsøg til at prøve at få det her til at fremstå som politisk sag. Hvis man skræller alt væk, så har højesteret dømt fru Inger Støjberg skyldig. Højesteret har sagt, at fru Inger Støjberg ikke alene er skyldig. Hun er så skyldig, så hun skal i fængsel.
Men hvis spørgsmålet går ud på, at vi også kunne lave mere lige regler, så ville det for min skyld ikke være noget som helst problem, at alle folketingsmedlemmer, der fik en betinget eller ubetinget fængselsstraf, blev erklæret uværdige. Det kunne jeg sagtens leve med. Værsgo. Det får vi så se, om hr. Simon Emil Ammitzbøll får lov til at være med til at diskutere, om det skal være sådan. Men uanset hvad, spurgte hr. Simon Emil Ammitzbøll, om ikke det er rigtigt forstået, at det helt særegne ved rigsretssager, og i det her tilfælde mod fru Inger Støjberg, det er, at det er Folketinget, der er politi og anklagemyndighed. Anklagemyndighed, der vælger at rejse sagen, det er et simpelt flertal i Folketinget, der rejser den her sag. Er det ikke det helt specielle ved den sag, vi beskæftiger os med i dag? Ja, Simon Emil Ammitzbøll. Det er en speciel konstruktion, men vi må rose Folketinget for, at i de seneste tre rigsretssager, der har været ført, er der nogen, der er blevet dømt. Og det er jo virkelig det, der er det afgørende, når man er anklagemyndighed, det er, at man vurderer, at der er en sandsynlighed for, at dem, der bliver anklaget, de også bliver dømt. Det er det, man skal. Det ved Peter Skorup, som tidligere formand for retsudvalget. Og der må man sige, at Folketinget har levet op til sit ansvar, da både Sigurd Berg og Erik Ninn Hansen og fru Inger Støjberg er blevet dømt ved de seneste tre rigsretssager. Tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og efter lidt afspritning. Det er fint, ja. Tak skal du have. Hr. Morten Messerschmidt, Dansk Folkeparti. Tak, formand. Rigsretssager er sjældne. Det er overtrædelser af ministeransvarlighedsloven på ingen måde. En stribe hærede kollegaer, en stribe værdige kollegaer sidder her rundt om os med klare overtrædelser af ministeransvarlighedsloven på CV'et. Det burde kalde på en smule refleksion, for med dommen for i mandag, der ved vi, at der ikke skal meget til, før en minister kan dømmes. Der er ingen bagatelgrænse, og der kræves end ikke forsæt. Selv en uagtsom vildledning af Folketinget er efter lovens paragraf 5 stk. 2 nok til at bringe en minister på koalitionskurs med ministeransvarlighedsloven. Alligevel så skal vi 30 år tilbage i historien for at finde en vedtagelse, hvor Folketinget har frataget værdigheden. For er man heldig nok? Er man smart nok? Har man de rigtige kontakter, eller de rigtige venner, eller fingerspidsgefühl, undskyld formand, ja, så kan man slippe for rigsretten. Så kan man slippe afsted med sit brud på ministeransvaret og nøjes med en næse, eller hvis bølgerne går højt med et forkølet undskyld og træde tilbage for en stund. Men er det virkelig det, der afgør værdighed? Ja, det mener et flertal her i dag. Og lige der bliver en debat om fru Inger Støjbergs værdighed til en førsteklasses opførelse af dobbeltmoral. Jeg vil slet ikke gå ind og nævne de mange eksempler på ministre, der har brudt ministeransvarlighedsloven, men aldrig er blevet stillet for en rigsret. For det behøver jeg slet ikke. De fremgår nemlig af det beslutningsforslag, som vi i Dansk Folkeparti fremsatte i sommer, B131, om at iværksætte en uafhængig advokatundersøgelse af de 59 sager siden 1990, hvor Folketinget har udtalt kritik af en minister. Forslaget blev stemt ned. Og hvem stemte det ned? Det gjorde Socialdemokratiet, det gjorde Venstre, Socialistisk Folkeparti, De Radikale, Enhedslisten, Konservative Folkeparti, Alternativet, Kristendemokraterne og Frie Grønne. Altså præcis de samme, som i dag vil fjerne fru Inger Støjbergs værdighed. Med den ene hånd, der stemmer man altså en kollega ud for at være uværdig. Med den anden hånd, ja, der holder man hånden over 59 kollegaer, der alle er under mistanke for at have krænket ministeransvarlighedsloven. Det er hykleri. Det er i min bog uværdigt. Og derfor stemmer jeg nej i dag. Jeg vil ikke
ophæve fru Inger Støjbergs værdighed. Ikke fordi jeg ikke højagter rigsretten, det gør jeg. Men fordi jeg finder de partier, der har rejst værdighedsspørgsmålet, uværdige til at drage den konklusion, som de gør. Ved at dække over sine egne, er det dem, der har sat sig ud over al værdighed. Tak, formand. Tak til hr. Messerschmidt. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Og efter lidt aftøring. Tak for det. Er det hr. Lars Løkke Rasmussen? Det er årets korteste dag. Det er en mørk dag. Og det er også den følelse, man sidder med her i Folketingssalen. Fru Pia Kjærsgaard var inde på det. Der er mange dage i Folketingssalen, og så er der nogle få, der skiller sig ud. Jeg har været i godt 27 år, og har heldigvis aldrig før været i en situation som den, vi nu alle sammen befinder os i, hvor vi skal tage stilling til en af vores kollegers valgbarhed. Jeg har udnævnt Inger Støjberg til minister. Jeg har været både glad og stolt af, at Inger Støjberg har tjent mine regeringer. Jeg støttede ikke nedsættelsen af en rigsretssag. Jeg anførte her fra Folketingets talerstol to grunde. Den ene grund var, at jeg var i tvivl om, hvorvidt Inger Støjberg ville blive dømt. Jeg tilføjede, at hvis hun blev dømt, så forudså jeg, at det ville blive en mild straf. Og så angav jeg den yderligere begrundelse, at jeg frygtede, at hvis der blev fældet en dom, så ville det sætte sig i et martyrium, som ikke tjener den offentlige debat noget godt. Jeg fik jo ikke ret i det første, men jeg fornemmer, at jeg desværre får meget ret i det andet. Jeg er personligt overrasket over dommen. Den er hård. Jeg synes, der er principielle ting i den her dom. For eksempel det, at alvorlighedsbetingelsen mere principielt lægges til side, og rigsretten siger, det må være Folketinget, der fremadrettet ligesom afgør, hvornår en potentiel overtrædelse har en karakter, hvor man vil gå til rigsretten, fordi Folketinget skal bare vide, at går man til rigsretten, så dømmer man uanset hvad, altså hvis der er begået noget ulovligt, men der er ikke noget alvorlighedskriterium. Det har rykket barren noget ned af fremadrettet. Det bør alle nuværende og fremtidige minister skrive sig bag øret. Det overrasker mig, men det rokker jo ikke ved kendsgerningerne. Og på mange måder er det her jo en dårlig film, som jeg selv har siddet og jagtet, og selvfølgelig også brugt den sidste tid på at spørge mig selv om, hvor var det, at jeg selv skulle have trykket på pauseknappen og sagt, her klipper vi den lige op, så den får en mere lykkelig afslutning. Jeg kan ikke være den eneste, der gør mig den overvejelse om, hvad er hele det slagsmål af den kappestrid, der har været den såkaldte værdipolitik, betydet for afviklingen af den her film. Men uanset hvad man hver især gør sig af lige overvejelser, så rokker det jo ikke noget ved, at filmen er spillet til ende. Det er en slags irreversibel proces. Og selvom jeg ikke støttede rigsretten, så er jeg jo i det retssamfund, vi lever, nødt til at tage den dom ned og lægge den til grund. Der er mange, der har sagt, at det er en svær beslutning, vi skal træffe her i dag. Og det synes jeg også, det er på det menneskelige plan, men jeg synes, i logikkens verden, er det en relativt enkel sag. Man kan ikke sidde i Folketinget, hvis man er idømt 60 dages ubetinget fængsel. Sådan tænker jeg. Samtidig med, at jeg tænker, at det her kunne have været undgået. Det her kunne have været håndteret på et tidligere tidspunkt. Jeg appellerede til det, da et meget stort flertal i Folketinget anlagde en rigsretssag, sagde, burde man ikke i stedet lægge Instrukskommissionens beretning til grund for en udtalt misbilligelse af fru Inger Støjberg? Burde fru Inger Støjberg ikke selv stemme for den? Fordi man kan ikke optræde i strid med forvaltningsloven. Men det var jo for sent. Jeg er helt sikker på, at hvis fru Inger Støjberg på det tidspunkt stadigvæk havde været minister, så kunne det slutte sagen. Fordi så ville der direkte i forlængelsen af sådan en misbilligelse også være sket, der fru Inger Støjberg var fratrådt.
Men nu var der jo ikke noget stort offer at give, og derfor tilfredsstillede det ikke Folketingets flertal, og så fik vi rigsretssagen. Og den er jeg, ligesom alle andre, nødt til at lægge til grund. Jeg sidder og lytter til debatten, og er lidt ked af alle de udlændingepolitiske undertoner. Fordi for mig har det her intet med udlændingepolitik at gøre. Det synes jeg, Ole Birk i virkeligheden redegjorde så fint for det. Det handler dybest set om, hvor går skillelinjen mellem at have en politisk rolle, hvor man udtrykker holdninger, og så et forvaltningsmæssigt ansvar for at oversætte holdning til handling. Og man må i princippet have alle de holdninger, man vil have, og man skal kæmpe for dem. Og fru Inger Støjberg har masser af holdninger, og jeg har sådan set respekt for dem. Ikke enig med dem alle, men har respekt for dem og engagementet. Men grænsen går der, hvor man overtræder loven, når man sætter dem igennem. Og når man gør det og bliver dømt næsten to måneder, 60 dages ubetinget fængsel, så mener jeg ikke, at Folketinget har andet at gøre, end at konstatere, at fru Inger Støjberg ikke er valgbar. Tak. En kort bemærkning. Hr. Jens Rode. Ja, tak, fordi jeg blev egentlig så glad under hr. Lars Løkke Rasmussens tale, fordi han mener til refleksion, og som jeg hørte i første omgang, også selvrefleksion. Men så kommer der en konklusion til sidst på talen, som gør mig en lille smule forvirret, fordi er det hr. Lars Løkke Rasmussens opfattelse, at det var en fejl at nedsætte rigsretten, og at det er det, man skal gøre sig en overvejelse om? Eller er det hr. Lars Løkke Rasmussens eget ansvar som statsminister, som han talte om i forhold til refleksionen? Ja, jeg tror grundlæggende, at der skal gøres mere end en refleksion her. Det var ikke en fejl at nedsætte rigsretten. Det var et flertal, der besluttede, og det førte jo også til et domfældelse, og derfor kan man jo bare konstatere, at der var jo et grundlag for at kunne rejse en rigsret. Det er nok lige så oplagt, at hvis man går den danske historie igennem, så vil man også kunne konstatere en række andre situationer, hvor man, hvis man havde besluttet at lave en rigsret, også kunne have fået en rigsret sag, der har været ført til domfældelse, ikke mindst i lyset af den her bemærkning i rigsrettens præmisser om, at der gælder ingen alvorlighedsbetingelse, den må afgøres i folketingssalen. Når man har rejst en sag ved rigsretten, så dømmes man, hvis man har begået noget ulovligt. Det er jo den sammenhæng, der er. Jeg har mange refleksioner, og en hovedrefleksion er selvfølgelig, at hvis den her sag havde været ført i politisk spor på et tidspunkt, hvor Inger Støjberg havde noget at ofre i det politiske spor, altså sin ministerpost, så har vi ikke fået en rigsretssag. Tak for det. Og så siger vi... undskyld, Lars Løkke. Ja, der kom... Det var fru Zenia Stampe. Værsgo. Jeg bliver simpelthen bare forvirret, det må jeg sige, fordi jeg forstår ikke helt den der selvrefleksion. Kan vi ikke lige spole båndet lidt tilbage, for nu ved vi jo, hvor det endte, og vi ved, at ministeren brød loven med forsæt. Hvis vi skruer tiden tilbage til det tidspunkt, hvor fru Inger Støjberg havde noget at tabe, altså da hun var minister, hvad mener vores tidligere statsminister, hr. Lars Løkke Rasmussen, så havde været det rette at gøre? Ikke mindst af ham selv som fru Inger Støjbergs øverste chef. Ja, tak for spørgsmålet. Nu kan man jo ikke spole tiden tilbage og så samtidig have den viden, som det, der så på det tidspunkt af fremtiden rummer. Altså, det kan man ikke. Man kan sidde og se på et forløb, og så kan man tænke, kunne det have været gået anderledes? Jeg er nødt til at sige, at jeg har ikke haft nogen anledning til at tro, at fru Inger Støjberg i administrationen af den politiske vilje om at adskille par, mindreårige par, eller hvor den ene part var mindreårig på landets asylsager, har med forsæt overtrådt loven. Det har ikke haft nogen grund til at tro. Det har fru Inger Støjberg og ansynlig jo heller ikke selv haft nogen grund til at tro. Det er jo derfor, hun har plæderet sin uskyld. Ikke ved at forfægte danske værdier, det er sket uden for retssagen, men ved inde i retssagen at sige, det har aldrig været min intention. Det har aldrig været min intention, at det her skulle ske undtagelsesfrit. Det er sådan, sagen hænger sammen. Nu er der så kommet en domsfælles, der siger, at det konstateres, at fru Inger Støjberg med forsæt har brudt loven. Og hvis jeg havde været vidne om, at jeg havde haft en minister, der med forsæt havde brugt forvaltningsloven, så havde vi selvfølgelig taget de nødvendige skridt dengang. Tak. Fru Zenia Stampe. Jeg er dybt skuffet over det spørgsmål. Jamen, det var også svaret. Undskyld.
så vil jeg sige, at jeg er dybt skuffet over det svar. Men det er jo virkelig, fordi det stiller flere spørgsmål. Jeg troede, at hr. Lars Løkke Rasmussen var blevet klogere, selv kunne påtage sig ansvaret for, at vi er endt her. Vi er mange i dag, der også er ærgerlige over, at vi er endt her. Vi vil meget hellere have, at den her sag den var blevet undersøgt til bunds, dengang fru Inger Støjberg sad i embedet, dengang hr. Lars Løkke Rasmussen var statsminister Inger Støjbergs chef. Jamen, så vil jeg bare citere spørgerens ord. Jeg synes også, det er et underligt spørgsmål. Fordi hvis man gerne vil have, det skulle ende et andet sted, så kunne man få det til at ende et andet sag. Der kom en instrukskommission. Den afgav en beretning, der behandlede Folketinget her. Folketingets suveræne afgørelse, om den instrukskommissions beretning skulle sætte sig i et anlæg af en rigsretssag, eller man ville håndtere det politisk. Jeg plæderede selv den aften, hvor vi behandlede det, for at håndtere det politisk med at udtrykke en misbilligelse. Spørgerens parti, blandt andre et stort flertal i Folketinget, sagde, at der skal mere til, der skal en domfældelse til. Og det har man så fået, og det må vi alle sammen drage en konsekvens af. Tak til Lars Løkke Rasmussen. Er der flere, der ønsker ordet? Da det ikke er tilfældet, så går vi til afstemning. Der stemmes om forslagets endelige vedtagelse, og der kan stemmes. Har alle ønsket at afgive stemme? Afstemningen slutter. 98 for, 18 imod, ingen hverken for eller imod. Forslaget til folketingsslutning er vedtaget, og stedfortræder bliver indkaldt. Der vil lige være en kort teknisk pause.